Jeg kan lige gå ud med at stille spørgsmål. Inspireret af et klip, jeg så på Twitter. Mm. Om morgenen. Mm. Børster I så tænder før eller efter, I har spist morgenmad? Efter. Mm. Ja, efter. Jeg føler ikke, jeg er vågen nok til at være fornuftig nok i mit hoved op til at tage min tandbørst. Men hvordan tager I egentlig jeres tandbørst? Nu skal jeg lige høre her. Ja, det er slet ikke det der. Jeg tænkte bare, det var straightforward, fordi du skal ikke have klam smag med tandpasta til maden. Men hvordan du tager tandbørsten er vel lige meget? Nej, det er mere sådan, du ved, sådan din... Gør jeg sådan Nej, det er ikke det, jeg mener. Du ved, sådan, det var strukturen, eller rækkefølgen. Tag tandbørsten, right? Hvad gør du så, når du tager tandbørsten? Let me know. Put det tandpasta, og så hvad den? Ja. Nah, wrong. Jeg begyndte på en ny meta. Jeg begyndte på det her 2023. Det er dårlig meta. Tag tandbørsten op, vand på først. Dårlig meta. Tandpasta, vand igen. Så meta. Jeg kører double waterline. Okay, det bare spild af vand, jo. Ja. Nej, fordi du skal jo tænke på, den der tandbørste, den står bare og størkner. Det er basically... har du set det episode med Svampebob, hvor den er inde i den der lille... Ja, det er rigtigt, fordi Sandy, hun bare kan klare det. Men ja, og der er ikke noget vand derinde, ja. Og så stokker der noget. Det er basically en sandbørst. Okay. Så den er bare godt af lidt vand. Og som vi ved, så er Svampebob jo meget sådan konsistent, når det kommer til fysik og sådan noget. Det, ja. Når de tænder bål under vand. Ja, ja, ja. Så vi skal generelt gå efter, hvad Svampebob gør. Okay. Kan vi ikke bare tage tandpasta på tænderne, og så bare begynde, og så lige tage den derfra? Så sparer du tid og vand. Det er faktisk du har jo spyttet, og du kan bruge som vand. Så her i recent time, der har jeg faktisk været, jeg har været til tandlæge, og jeg har gode tænder. Okay. Ved vi? Altså, okay. Jeg har 0 huller, og jeg havde bare lige, de sagde bare sådan, bare lige skrubbe lidt mere hernede ved tandkødet her. Der er måske lidt bakterier på vej, så sagde jeg, helt sikkert. Ja. Jeg børste dig. Okay, så lykke. Check. Det er altid godt at have 0 huller cross. Ja, det. Præcis. Så skal man ikke bruge penge på det. Det er fucking dyrt, tandlæge. Det er fucking dyrt. Også fordi jeg har sådan en konspirationsteori om, at tandlæger, hvis du ikke har nogen huller, så er det godt for at lige lave et. Og hvis du har et, så kan du godt lige finde på at lave et nyt hul. Mm. Fordi hvis du er tæt på måske få et hul, du ved lige på grænsen, så tror jeg godt, at tandlæger kunne på lige. Også fordi de skraber jo fucking, de står nærmest med sådan en hammer, sådan ned på dine tænder. Så det er ikke umuligt, at de har lavet et hul, eller to, eller sådan noget. Tænker. Jeg stod heller ikke på tandlæger, også fordi det er privat, så det er sådan lidt, altså de skal jo have deres monies. Mm. Så de er sådan, du har ikke nogen huller. Og de der reklamer der, det er altid 9 ud af 10 tandlæger, jeg får altid den 10. Det er altid den 10. Men det var samme, jeg nævnte også på podcast, sidste gang jeg var til tandlæge der, der var det jo, at hun sådan, så undersøgte hun, jeg skal lige tjekke her, og så bare, så tog jeg fat igen, og så blev jeg bare lige pludselig kræ, og så fik jeg med en film, og så sagde hun sådan, du bløder lidt her, og så var jeg sådan, yeah, no shit, du har lige puttet en kniv ind i min fucking tandkød, det er jo det, de gør, de skærer lidt i de tandkød, som begynder at bløde, det er fucking crazy. Det er jo mærkeligt, det forstår jeg ikke. Nej, det var bare sundt. Er det så hvis jeg skal tjekke, om jeg er sund, så skal jeg begynde at skære i mig selv, og så se, om jeg begynder at bløde det. Nok en dårlig idé. Og det, og jeg bliver også skamet af tandlæger, fordi når jeg ser dem på TikTok og sådan noget, det er altid det der total bad bitches og sådan noget. Det er ikke de tandlæger, jeg har mødt. Nej, det er de gamle damer. Nej, jeg får 55 år i Lone, altså. Som ikke har hørt om opfindelsen af handsker. Nej, og som har 55 kilo, altså. Hvad men jeg føler det. Det er ofte de sådan almindelige tandlæger, men der er jo de der tandlæge, hvad kalder man det? Der er sådan, der er noget andet under. Sådan tandlæge-elev-agtig. Assistent, eller sådan noget. Ja, sådan noget, der, ja. Og de plejer altid, det plejer ved de der young girls. Ah, ja, så man skal ind til den rigtige. Noteret. Ja, ja, okay. Noteret. Nå, jeg skal måske have boil. Oh, nice. Ikke noget, jeg kommer til at kunne se, fordi jeg er jo tryhard og pay to win, så jeg skal jo have gennemsigtigt, eller hvad man kalder det. I ved, den der, man kan tage ud og på. Ja, ganeboil. Nå, hvad? En ganeboil. Nej. Skal du ikke? Jo, du kan tage ud. Den sidder ikke op i ganen. Hvad? Det er jo... Okay, shit, der sker meget med bøjler siden, ja. Det er jo bare basically dine tænder, bare i en form for plastikfigur, som du så tager på. Og så får du sådan 30 stykker af dem, og så skal du så for hver dag tage den nye i, fordi den jo så har rykket lidt rundt. Formen. Fordi jeg har dem her. Jeg kan ikke se det. Bro, mikrofonen er i vejen. Nå. No. Nå, okay, I see. Ja. Hvad kigger vi på? Nå, ja. Ja, så det skal jeg rette ned i... Damn, det ser fucked ud, my guy. What the fuck? Ærligt, bro, at du har vist os det. Fuldstændig sindssygt. Damn. Folk på Spotify, jeg tror, vi snakker med en tidsmand. Altså, hvad fuck skal der her? Nej, men ja. Der vil jeg sige, det har jeg også. Men jeg har bare sådan en plade, der sidder om bag i underkæben. Men for sådan et par år siden. Det er løgn. Det var i år. Så begyndte sådan at klø med min tunge sådan op mod den der. Der sad jo sådan en metalting bare på bagerst, bag tænderne her i underkæben. Ja. Og så begyndte bare at krasse helt vildt. Og så er det fordi, at den der tråd der, den var sprunget. Oh. Og jeg har jo haft den siden
jeg var 14 eller sådan noget. Hvor fanden har du sådan stadig i? Nej, men så tog jeg den også ud. Så jeg har det ikke længere. Okay. Så jeg tog selv, fordi den er knækket. Det kan godt være, at der faktisk sidder lidt der her, ingen indtog. Var det meningen, du skulle have den i så lang tid? Ja, de sagde, den skulle sidde der for evigt. What the fuck? Nå, okay, nå, okay. Ja, ja. Jeg troede, det var sådan noget, fordi det, jeg skal have nu der, det tager sådan, jeg tror, det var 2 til 2,5 år. Ja. Så er sådan lidt, hvis du har haft en bøjle, som du skal få i 2,5 år, så du bare haft op i sådan 10 år. Nej, det værste var, at de gav mig, dengang jeg havde bøjle, der fik jeg en, ja, det var en ganebøjle, jeg skulle have på og sove med i, jeg tror, de sagde 9 måneder. Og den var så klam, og det var så ulækkert, så det gik ikke så godt med det. Nej. Så derfor så sidder den her, så den her. Oh, yeah. Ja, den er bare ikke helt. Jamen, det er virkelig. Ja, det er virkelig. Nej. Det er virkelig slemt, nu lægger men jeg mærke til det. Den var ikke, altså den var sådan bagved, så jeg har stadig fået den frem, men den er ikke på lige linje med alle de andre, som den skulle have været, hvis jeg har gjort den 9 måneder, men jeg sådan, det er worth, det, de millimeter overlever jeg. Ja, fair. Altså min her i sådan, den her tandbund, jeg har jo sådan lidt en tand, der sådan basically siger sådan, trying to be different. Ja. Jeg gider ikke være på line med andre. Så ja, det er lige 50.000, men super. Det er det. Ja. Det er 40.000 for normal, du ved, sådan klamme, togskin og tandbøjl, og 50.000 for. Men hvad? Hvad mener du? 50.000 kroner? Ja. Men hvad? For ja, men så får man jo lidt tilbage i Danmark, sådan, jeg tror det er 10% eller noget. Ja, Danmark dækker selvfølgelig noget, men stadig, det er fucking crazy ass. Ja, ja, men cross. Shout out til medlemmerne, ikke? Han er i uploadet i en uge. We're back. Nej, det har faktisk været planen længe. Vi var til checks for en måneds tid siden, tror jeg. Så det er ikke. Altså, det har sgu været under. Okay, sygt nok, man. Hvad fanden har Klopp og Firminos tænder så lige kostet? Bro, det får du til at lyde som om, jeg er på samme lønbudget som dem jo. De kan jo gøre. Nej, men det er fordi, det er jo en kæmpe. Det er jo alle tænder. Ja. Ændring. Og udskiftet nærmest. Jeg ved fanden ikke, hvad de har gjort. Ja. Det er da en minimal ændring. Vi snakker, hvad skal du have? 3-4 millimeter, eller sådan noget, ja, der skal rykkes. Ja, igen, vi snakker om min tidsmand, der er ude til spørgsmål. Det er jo fuldstændig sindssygt. Ja, jamen, jeg er enig. Så Klopp og dem, de chiller bare på bedre en mil, eller sådan noget. Det er fucking sindssygt. Det er så sindssygt. Jamen, det er det. Yep. Jeg prøvede at sige til dem sådan, Mat 5, og så var det sådan, du er ikke sponsor her, og så var jeg sådan, okay, worth a try. Kan vi lave en video? Ja, det er sådan. Sponsoreret video. Man ja, okay. Ved også, de der ting, de dyre, når sådan store YouTuber, de får det sponsoreret. Sådan Minimenters øje, ja. Fik han sponsoreret. Han var nede i, ja, jeg skulle lige til at sige, oh, det vil jeg ikke ture, sådan noget der. Altså noget laser surgery og sådan noget. Nej, fordi de siger, at det kan gå galt. Ja, ligesom ja. I Final Destination. Er ikke der? Det ved jeg ikke. Er ikke noget med Final Destination? Vi ser ikke film herovre. Nej, vi ser ikke film, brother. Jeg har hørt meget godt om den nu. Final Destination? Er det ikke det, hvor alle dør? Ja, pretty much, ja. Ja, ja. Okay. Det er sådan straight up, ja. Det er ikke engang en spoil. Alle dør. Men det er bare. Jeg ser bare starten af filmen, og jeg er sådan, åh, fuck, de er fede, de her 10 mennesker. Så er det bare gården. Men det er fordi, de. Well, altså, ja, de har også været i lang tid, så jeg ikke skal forklare det, men ja, folk dør sådan en efter en, basically. Og de dør på de mest. Altså, det er low-key lidt en comedy. Sådan, det ikke er meningen, det skal være det. Men måden, de dør på, man sidder og tænker, det er så absurd. Altså, så er det et eller andet med. Jeg kan ikke engang huske, det er mange år siden, jeg har set den sidst. En af dem i hvert fald. Men noget med, så falder der. Der er en der får noget massage, og så falder der en Buddha-statue ned, og rammer et eller andet, som rammer noget andet, og så går der ild i det, og så falder. Det lyder lidt som sådan, ala Charlie og Chokoladefabrikken. Sådan, de dør jo, men du ved, sådan, det er jo sådan nogle fucked up ting, der gør, at de fucker op. Så hopper han ned den der chokoladebåd, eller ting der, og så svømmer væk, eller sådan noget. Det er sådan den stil. Det er jo vildt, ja. Hva? Nå? Jamen, nok om tænder, eller hvad? Ja, sådan det. Har vi det godt? Vi har det godt. Ja. Pisse fedt derude. Medlemmerne, støtten, alt det der. Vi er så tæt på 23.000 medlemmer, by the way. 23.000 medlemmer? Nej, ikke med. Det er løgn. Subscribers. Jeg tror faktisk, han mente, at han bare vil overdrive sådan. Nej. Sorry. Vi har 22.900 eller andet subs på YouTube. Det er rigtigt. Oh. Så hvis I lige vil hjælpe os op på de der 24.000, det kunne være sindssygt fedt. Come on. Så, hvis jeg slutter med ind på Spotify, pisse fedt. Giv os da 5 stjerner. Det koster ikke en fløjten fis. Og ellers ja, medlemmer, der har været sindssygt fedt. Masser er kommet ind den seneste uge. Ja, de kommer også med en indflydelse lidt senere på et indslag. Det gør det, for vi har lavet lektier. Gotta do it. Det får vel en god episode. Så igen, der ligger med skyldsen, hvis vi vil være medlem. Vi trækker også en vinder af en fodboldtrøje. Ud hen ved fodbolddelen. Yep. Og jeg kan afsløre, at jeg har faktisk fået en mail i dag, om at ham, der vandt fodboldtrøjen i sidste uge, har modtaget den. Åh, oh, nice. Det kunne være fedt, hvis de gad selvfølgelig at vise deres ansigter.
De må da gerne sende et billede med deres trøje, eller... Jeg tænkte også at skrive til ham sådan... Han må sikkert være med på billedet, hvis han ikke har lyst til det, selvfølgelig. Ja. Men bare et billede af trøjen, eller om man bare lige kan se, at han har den på, sådan bare med... ansigt på. Jeg tænkte, det kunne være nice også, fordi så kan vi lige lave promotion og lige sige... Se, vi skæmmer ikke folk. Det er, hvad der sker, når man får en medlem, jo. Mini-trøje for Wish. Den er fake. Kom igen. Så ja, og Arsenal's tredje trøje bestilte han. Så, ja, det er jo dagen, vi skal bruge for første gang. Er det det? Mod Long. Har I ikke brugt den før? Nej. Vi kommer til at bruge den sådan maks 2-3 gange. Så er det jo perfekt timing, han får den i dag. Ja, det vil nogen mene. True. Det er sådan skæbnen. Wow. Okay, så shout-out til jer. Og shout-out til jer, der ikke er medlemmer, selvfølgelig. Vi har også brug for jer stadigvæk. Vi elsker jer alle sammen. Og så igen. Den Discorden, den er også rødt ud til early access medlemmer, som nåede godt af den og så videre. Så det var fedt at få noget god respons, og vi kunne arbejde videre på den Discorden med hvad der skal tilføjes og så videre. Ja. Så pisse fedt. Og en sidste ting omkring medlemmer. Okay. Hvis vi når vi skal videre hurtigt, så vi skal snakke 20 minutter om det. I forhold til tier 4, ja. Har vi valgt, det er nødvendigvis ikke tilføjelsen, men det er en af tilføjelserne, vi gerne vil give til tier 4. Vi har planer om, at vi fra næste uge har vil købe en tavle, sådan en stor tavle, som vi bare lige tager hurtigt frem og lige siger big up alle dem her. Så til alle jer, der har lyst til, fordi der er måske nogle af jer, der ikke har lyst til at vise jeres navn eller et eller andet. Ja. Hvis I har lyst til at få jeres navn eller jeres gamertag eller whatever på den her tavle, ja. Så gå ind i tier 4-chatten inde i vores Discord, og så skriv, jeg vil gerne være med på tavlen. Skriv. Selvfølgelig hvis I skriver sådan... Jeg håber, alle kvinder dør, så kommer vi nok ikke til at gøre det. Men hvis I skriver Tobias 1429, så skal vi selvfølgelig nok gøre det. Selvfølgelig. Så ja. Det er bare lige, så pikker vi lige op hurtigt sådan der. Ja, nemlig. Så det er velkommen til. Vi ses til det. Og med det sagt. Skal vi jo egentlig ordentligt i gang? Ja. Skal vi ordentligt i gang? Jeg vil lige hurtigt sætte stemningen her. Shit. Jeg læste en artikel. Okay. Og der var sådan, det fik mig til at tænke sådan, hvor så dum man egentlig må føle sig. I Danmark... Der har vi åbenbart en lidt uheldig mand, men samtidig en lidt dum mand, som man har ikke rigtig ondt af. Jeg kan ikke lige finde artiklen. Det var da sådan en ret sjov artikel. Okay. Men basically, der er en gut et eller andet sted i Danmark. Det er sikkert i, ved jeg ikke, Vestjylland eller sådan noget. Han har skrevet med en 14-årig pige online. Right. I sådan en rigtig lang tid. Er det good? Kender. Og de skulle rigtig... Altså, jeg kender sådan historierne. Ja. Jeg har været der før. Jeg kender også, da jeg selv var 14. Så ja, jeg så det var også det, jeg mente. Ja, ja. Den ændrer jeg min til jer. Ja. Ja. Oh well. Han har skrevet, at de havde aftalt ting og sager. Basically, de skulle smash. Oh nej. Så de havde aftalt så at mødes på en fodboldbane. Han har taget en tæppe med, fordi de skulle jo ligge godt og alt det der. Oh my god. Han møder op. Der er ikke nogen 14-årige pige. Men der er to fyre med et bat. Jeg tror det var et bat. Og han bliver tævet gul og blå. Og han bliver efterfølgende så, han er jo helt færdig. Jeg tror han bliver indlagt eller sådan noget. Ringer 1-2 og så videre. Så bliver han dømt samtidig for sådan noget seksuel mindreårig halløje. Sygt. Hvor han fik 3 måneders betinget fængsel og 80 timer samfundstjeneste for at skrive med en person, der ikke findes. Det synes jeg. Så manden der har legit fået et omdømme som pædofil, for betinget fængsel, samfundstjeneste, og han har ikke fundet ud af det. Han har ikke fået strejfen at vise ud af det. Det er en syg trap. Men det er også det, der var med for nogle år siden, der var så et program, med, hvor de skulle fange nogen, der skrev online, eller ja, noget, så kom hen til deres hus, eller et eller andet. Det kører stadig i USA og sådan noget. Jo. Det er wild det der. Ja. What the fuck, det men jeg play til de to gutter der, der var lige sådan... Fuck ham her. Også fordi, at pigens profil efterfølgende, sådan, lige så snart, at han var væk, altså, der er ikke nogen, der ved, hvem de er. Fordi okay. De har jo, han ved ikke, hvem de er. De har bare taget ham. Ja. Hendes profil er gone. Sygt, ja. Så jeg kan ikke helt huske, hvordan der har været beviser nok for, at han skulle blive dømt jo. Fordi hvis profilen, altså hvorfor skulle han sige noget? Har han bare gået og sige, jeg skulle mødes med den 14-årige. Hvad siger du? Jeg tror, at de har vel taget screenshots af... Ja, og så er de sendt det ud. Ja, det er ikke mening, ja. Men jeg synes, det er vel det... Har de... Er der ikke noget med dem, der har taget ham? Nej, der er ikke nogen ved mere. Det tror jeg ikke i hvert fald. Det var ikke da jeg søgte at læse artiklen. Det var ikke fokus på dem overhovedet. Nej, okay, fair, fordi jeg tænker også instantly sådan fucking kæmpe chefer, ikke? Men jeg troede bare, at der var et eller andet med sådan, de vil ikke have, at andre, altså civile, tager loven i egen hænder, du ved. Så skulle de i stedet for bare have kontaktet politiet med det samme og sagt, hey, vi har en aftale med ham, Marcus her, kommer og anholder ham. Det havde ikke været sjovt. Nej, det er også det. Det havde ikke været sjovt, ja. Men jeg kan faktisk godt følge lidt, at det der med sådan at bringe vold ind i det, så hellere involvere politiet, så hellere netop lave den der trap, hvor man er sådan, vi mødes herude, og så bare får politiet med derude. FBI, åbne her. Ja, vi har de her papirer med ham her, fordi
de har vel teknisk set også brugt en form for lov i forhold til vold? Det er jo også det, han har jo tænkt sig, at de ikke gjort det med, kan man sige. Nej. Så det er lidt, der er også lidt, det er lidt weird. De kunne jo egentlig ikke vide, om han var i gang med, om han var i gang med et eksperiment, hvor han lukkede en 14-årig og skulle lære hende en morals lektie, og havde taget hendes forældre med, eller sådan noget. Det var selvfølgelig. Ja. Jo, det vidste de godt, fordi at hun ikke var rigtig. Men stadigvæk, Ja. I get what you're saying. Ja. Ja. Nå, der var jeg sådan lidt. Okay, sygt nok. Det er alligevel noget af det dummeste, jeg har hørt. Fordi jeg har hørt folk prøve at røve en bank, og så de ikke fået pengene. Men du er stadig sådan, okay, du bankrøver, sygt nok. Det er så sygt, når jeg har på CV'en. Det er okay, fair. Jeg har røvet en bank. Men du er pædofil overfor en person, der ikke findes. Ja, det er ret sygt. Han har den stadig på sig. Fucking crazy. Og det værste er sådan, i fængsel i forhold til sådan noget pædofili. Er det ikke det, man kalder det? Men det der bliver det separeret jo. Ja, præcis. Men det er fordi, de så er bare sådan next level derinde. Det er fordi, det er ingen respekt for der. Ja. Altså. Ja, han fik jo så også kun altså betinget fængsel. Ja. Det var det samme ham der for nogle måneder siden, der kiggede op i hende der. Også var i fængsel. Der kiggede en eller anden? Jeg ved ikke. Kan I ikke huske det? Nå, altså den der sag. Den store sag. Ja, den store sag, hvor hun var væk i nogle 10 eller 48 timer, eller hvad det var, så fandt de hende. Nå, han blev dømt. Altså, det er legit ham, der har slået Emilie Mænge ihjel og sådan noget. Ja, potentielt. Ja, well. Det er det, man hævder i hvert fald. Ja, det er i hvert fald det, han er dømt for. Ja, men det var bare ham, og der kan jeg huske, der røg sådan interviews ud med folk, der var i fængsel. Og sådan. Det er det, sådan, der sker med folk, der har blevet dømt for det her. Sådan kitty fedt, det er, skal bare have nogle små. Det er vist noget med, at der kører en serie på DR lige nu om livet i fængsel. Eller sådan noget. Og så mener jeg, jeg så sådan en TikTok, jeg så den ikke, men så var den var der, at de havde fået Brian Sandberg og en anden tidligere sådan indsat til at se den, og så ligesom give deres syn på, hvor rigtigt det egentlig er, hvad der udspiller sig, fordi det skulle være sådan nogle ret voldsomme scener, der er der i, om det er noget, der rent faktisk sker. Ja. Det gad egentlig godt, det burde jeg faktisk se, fordi det danske fængsel altid bliver talt op til, at det er så meget fokus på rehabilitation og sådan noget. Men er det også, er der lidt slemt derinde? Ved du, hvad de sagde til det? Nej, jeg spurgte over det, fordi jeg ikke har set serien. Nå, far. Okay. Det gør, men det skal du lave lidt research. Det er faktisk for sjovt. Ja. Jeg har lavet noget research på noget på, det må være DR, som jeg gerne vil begge op. Ja. Give for første blik. Holy fuck. Det er en banger. Det er en banger, altså. Altså sådan, brother, I bliver nødt til at se det. Jamen, det er får du ikke bare ondt af dem? Det er for talkroomene, jeg tror ikke, jeg kan holde det. Det er netop det, der gør det så fucking sjovt. Oh my god. Jeg er ikke så god til talkroomene heller. Jamen, jeg elsker det. Jeg synes, det er selvfølgelig også bare hyggeligt og sjovt og alt der. Men det sjoveste er altid, når forholdene, du mærker den der, det er som om de begge to bare har det der mindset med sådan, wow, vi er bare skabt for hinanden, like det, sådan, hvor de bare slet ikke er skabt for hinanden. Så det er ikke sådan noget, hvor at den ene ikke kan lide den anden, agtigt. Altså nu har jeg ikke set de andre sæsoner. Jeg vil sige den seneste sæson her, der er begge partnere for alle, jeg tror der er 5 par eller sådan noget, er egentlig gået ind med det med et ret sådan open mindset. Det var ikke sådan noget med, at de vendte sig om og sådan, fuck, han er ugly, eller han er ugly, eller et eller andet sådan. Altså de, ja. Så jeg vil sige, det er okay. Men der er sådan nogle syge ting, fordi sådan, den ene, det er sådan nogle, det er sådan 50-årige to par. Ja. Mm. Og de er jo lige, altså sådan, de er lige blevet gift, og så lige pludselig ud af det blå, så siger hun sådan, altså jeg er også indstillet på, at jeg aldrig nogensinde skal bo med en mand igen. Okay, sygt nok. Altså overvej at få det at vide, at den du er blevet gift med. What the fuck? Okay. Du skal aldrig bo med din barn der. Det er jo low-key lidt fucked up. Ja, men det er jo det, der gør det fucking sjovt, fordi altså sådan, det, jeg tror, hvordan skal de reagere på det? Så sidder du jo derhjemme, og så filmer de jo bare over på ham, og man kan jo bare se, alt falder bare ned i en sæson, fordi de matcher egentlig okay. Ja. Sådan, nu er den fulde sæson ikke færdig nu, men man kan bare se, sådan alt går bare ned for ham. Sådan, så, hvor han siger sådan, så du udelukker det sådan fuldstændig. Ja, det har jeg sat mig for, at det er sådan, jeg bedst ud af min hverdag. Var det sygt? Det er umuligt, der er ikke nogen sådan i løbet af de programmer, hvilke mange sæsoner, der har kørt, hvor de ikke bare sådan, vi cutter stikket her. Jeg skal ud. Der er noget helt galt. Men så igen, bare hvis du er så langt ude, og det er desperat, og det er sådan, så tror jeg bare, at du sådan, du tager det med. Fint nok. Man tager det, man kan føre. Jeg køber bare et hus fra siden af. Ja. Men jeg vil sige, de alle de generelt, sådan, de har gode vibes, sådan, der er dårlige. Altså, så er der et af parerne, der i forhold til at være attraktiv for hinanden, det er lidt et problem. Det er jo så et kæmpe issue, kan man sige. Det kan man sige. Men jeg tror, i den her sæson, jeg prediger nu, der er kun et af dem, der holder. Okay. Hvordan finder du ud af, om det holder? Er det sådan noget, du vender tilbage et år senere? Nej, så siger de det i slutningen. Fordi de har, er det ikke, jeg tror, er det 6 uger sammen? Eller 3 måneder, eller sådan noget lignende. Og så efter det, så skal de jo så sige, vil vi blive ved, eller blive skilt? Nå, okay. Så skal de svare på det. Sygt, ikke? Ja, og jeg tror faktisk, der er et af dem, der kommer til at holde.
Men er det sådan noget, hvor at de altså sådan aftaler det på forhånd, sådan sammen, og så går de op til verden og siger, at det her, det vil... Eller står de sådan over for hinanden face to face, og så 3, 2, 1, og så siger de bare noget. Split. Nej, jeg håber det i et forhold, altså sådan, at de bare, så har de vel snakket sammen. Okay, det kan godt være, det er ligesom sådan, du ved, ligesom Paradise. Jeg smider ikke kuglen. Bang! Ja. Det var bare det, den ene bare sidder og confesser sin love fuldstændig. Jeg var sådan, jeg elsker hende bare, hun er så dejlig. Og så kommer kuglen bare op. Hendes tur er bare sådan, I'm out of here. Jeg gider ikke det her. Jeg mindes, jeg har set Steve Pickford, hvor hun siger sådan, hvad er I blevet enige om? Så, okay, ja. Blevet enige om, ja, det er god. Ja. Ja. Det tror jeg også, man skal gøre, når det er sådan. Okay. Ja. Fordi de skal vel blive enige, når de er gift? Man skal vel skrive under på. Hvis de er rigtigt gift. Det er det jo, ja. Men altså, man skal vel skrive under på skilsmisse. Right? Så de skal også igennem en hel skilsmisse, hvis de ikke vil være sammen. Men nu ved jeg ikke, hvordan vi, om vi er så langt bagud i Danmark, men jeg kan ikke huske, om vi i Danmark bare sådan, at den ene part bare kan sige, jeg vil gerne skilles, og så er det det. For der er jo de der, ja, nogle steder, hvor begge parter skal underskrive. Mm. Der er du lidt fucked. Der må Mark tage sig sammen, lige lave en podcast med en der, lige få svarene. Det er hans job, sådan noget. Er det er totalt blank. Det er faktisk et godt spørgsmål. Det foregår behind the scenes. Marks podcast på TikTok, det gør hans podcast 20 gange sjovere, sådan, fordi de poster totalt out of context. Ja, jeg så bare, han sidder og snakker Minecraft lige pludselig. Det var sådan, jeg så, hvor jeg var sådan, så folk skulle komme til op, eller sådan, bro snakker Minecraft nu. Sidste gang, altså, de så ham, der snakker om, hvordan skolen blev op på den måde. Men det er genialt reklame. Ja, ja. De ved jo også, hvad de laver. Altså, de går jo viralt nærmest alle sammen, og det er fucking sjovt. Ja, det er rigtigt. Det er bare nogle sjove, det er en sjov sammenligning, han havde på det. Det der med sådan, at nede i Minecraft, der skal du grave næsten helt ned til bunden for at finde diamonds. Ja. Er det også sådan i den virkelige verden, siger han så? Mark, han er bare en kæmpe shape. Bro brugte et spil til at lave en sammenligning af virkeligheden. Nej, der var også folk, der kom sammen, der var sådan, bro, det er så ligesom Counter-Strike, skal jeg skyde folk i bilen? Men hun svarede bare så seriøst på det. Ja, ja. Hvem var det, der var med? Ikke en eller anden diamant. Ja, det var en diamantpige-ekspert. Okay. Ja. Så man ved, hvis man har set hele podcasten, så giver konteksten sikkert bare sådan mening. Men når det er ude af kontekst, så er det bare sådan, bro, sidder og snakker Minecraft. Bro, det er sådan noget, ligesom det der Conquer on Earth. Det er straight up sådan noget derudfra. Der er kvinder, der sidder og stiller de der fucked up spørgsmål til eksperter. Ja. Ja. Nej, men det var Mark for endnu en gang, kæmpe chef. Okay, altså det er der, vi skal hen. Han har embraced det. Det er ligesom sådan tilbage i tiden sådan, i forhold til markedsføring. Så sådan ligesom Logan Paul, han tog bare den der villain til sig. Ja. Så han blev bare ved med at gøre ting, hvor han vidste, han bliver hadet. Og jo mere hadet han blev, jo mere omtale fik han. Det er rigtigt. True. Thanks. Don't hate the player, hate the game. Jeg tror også, Mark ved, at han laver 100%. Han ved, han tænker derinde i hovedet, det gør TikTok lidt. Men det er også det, fordi jeg ser nogen, sådan, for eksempel med subtitles på TikTok. Ja. De nogle gange med vilje tror jeg, at de laver stavefejl, bare fordi folk kommenterer det. Hvad er det for en fucking subtitle? Så får du jo kommentarer. Det er smart. Det er jo det der med, der er det der med TikTok, med at du får jo nogle vis point i forhold til, om du røg på For You page. Ja, præcis. Det har vi snakket om før, men det der med, hvis de liker, så får du 1 point. Hvis de kommenterer, så får du 2 point. Hvis de share, så får du 3. Så videre, så videre. Så. Makes sense. Ja. Yeah. Ja. Yeah. TikTok, det er lidt forvirrende, men det er en spændende platform, og den kan blive udnyttet for eksempel til fucking god reklame der. Og ja. Og så videre. Så. True. Ellers, det var sådan lige en random historie, jeg fandt, og jeg synes, der var røv for at skrive ned i forhold til ham, der er pædofilia der. Forstår du? Men ellers, den her uge i vores danske samfund, stille og roligt. Okay. Der er ikke sket så meget ellers. Så hvis jeg har nogle random takes på lyd, bring it on. Mm. Nu er det jo for 11 år efterår. Det kan være, det deep force begynder at komme. Jeg havde en tur, hvor jeg skulle gå op i fitness, og sådan den samme vej, jeg går hver dag. Jeg kan bare se, jeg går derned i sådan, det er sådan en lukket sti, og de der orange blade, får nærmest bare i hovedet, falder ned fra træerne, ligger på jorden, fylder hele stien, og sådan, damn. Men det er ikke så trist, faktisk. Jeg synes heller ikke, det er så trist lige nu, og det er heller ikke fordi, nu øser det ned, mens vi optager, men det er ikke fordi, det er koldt. Nej, faktisk ikke. Eller du ved, nu skal vi selvfølgelig, vi skal i parken i dag. Kig lige, 13 grader og regn. Jeg var oprigtig sådan skærtagen jagt med. Den er selvfølgelig ikke. Jeg tager vinterjakke med. Jeg kan godt fortælle, at jeg skal... Men det er bare sådan... Det har min far altid lært mig, da jeg var lille. Man skulle altid enten have for meget tøj på, end for lidt tøj på. Ja. Jeg lærte det på en hård måde, da jeg... Det har jeg sagt før, men det der med Brighton på udebane. Hvor jeg bare havde en skiundertrøje på, og så Arsenal-trøje på. Øs ned, 90 minutter, stå stille sådan der, så skal du lige gå
Så vi gik 5 kilometer med 2 gamle fulde mennesker fra Brighton, der skulle følge os til en busstation, og vi troede, vi skulle til at blive kidnappet, fordi vi røg en nabolag, og jeg ved ikke hvad. Og jeg gik jo bare sådan her, og min papbror, han havde totalt god tid, han stod og snakkede sådan, hvad fanden er Otmo Fischer? Jeg var sådan, kom nu! Altså, jeg fucking fryser, jeg har aldrig fryset så meget med det. Fuck, det var lort over. Det forstår jeg. No. Ej, det værste, det er at fryse. Der er ikke noget værre at fryse, så der, det er sådan lidt, men lige nu... Fryser være våd. Ja, det er rigtigt sådan, og kombineret det, det er ikke sjovt. Den er ikke god. Men for eksempel efter Arsenal-kampen, der regnede, jeg har aldrig set så meget regn i mit liv. Jeg var genblød, altså jeg tror faktisk også, det var den her på, fordi den matchede den der tredje trøje der. Så den var så tung. Okay, det var faktisk ikke den her, det var den anden, men det var sådan okay, fordi det var ikke koldt, så det var helt genblødt. Der var jeg sådan, jeg vil hellere bare være våd, end at fryse. Ja, så kan. Undtagen om natten, nærmest. Ja. For der er jeg så fucking varm, at jeg vil gøre alt for at køle ned. Okay. Jeg stillede mig ud på min altan i nat. For at stille mine fødder på de der metalting, fordi de er kolde. Aha. Jeg er bare stadig bare brandvarm. Jeg kan ikke gøre noget. Det var da ikke engang super varmt. Men jeg er bare varm. Bam. Ja, altså, man er brandvarm. Come on. Jeg skal sove i en fryser eller sådan noget. Ja, fair. Jamen, hvad har jeg random takes for den her uge? Min far har givet mig sådan nogle ting til min airfryer, sådan nogle tilføjelser, de der sådan en form for bagepapir ting, du kan putte ned i dem. Sådan, de er sygt undervurderet, har fundet ud af. Fordi du ikke skal gøre rent. Ja, jeg har fundet ud af, at jeg ikke skal gøre det rent, og den ikke ligner, jeg ved ikke hvad, nogle gange, når jeg putter noget mad. Der er sygt, du stadig ikke har fået en opvaskemaskine. Det er jo, altså det er jo bare min far. Altså, helt på ham, helt på ham. Jeg føler, han har ikke givet mig noget i livet overhovedet. Nej, selvfølgelig det. Udover, altså, så har han kun givet mig, hvad, sådan 10 fodboldkampe, eller og lad mig køre rundt i bimmeren, lejligheden også købt den, så vi kunne lege den. Men ellers altså. Ikke. Men ellers ikke. Altså sådan Arsenal-ture, som koster sikkert 10.000. Ja, men kunne du ikke købe en opvaskemaskine? Jo, men jeg har overvejet at købe en, fordi den kan jo ikke være der lige nu, fordi planen er jo, at de skal have renoveret køkkenet. Fordi der lige nu ikke er sådan rigtig, jo, der er plads til det, men jeg tror bare, at han sådan er sådan, nå, fuck it, vi gør det. Ja. Åbenbart så har vi færdig mindset. Men jeg overvejer at købe en mini-opvaskemaskine. Så jeg alt muligt try, men jeg troede sådan en opvaskemaskine. Jeg ved heller ikke lige, hvordan jeg ikke nåede så langt, vel? Fordi der er jo selvfølgelig sådan, der kører vand igennem opvaskemaskinen. Men jeg tænkte sådan, fint, så køber jeg en mini-opvask, putter den op på bordet, putter den stikkontakt i, bum, bum, bum. Nej. Så virker det. Hvor tror du bare, vandet spawner fra? Altså, jeg ved det ikke. Og så fandt jeg ud af, fuck, man skal ned ved vandhanen der og sætte alt muligt til. Og så tænkte jeg, det magter jeg ikke. Det er ikke så nemt. Det burde jeg gøre. Jeg vil sige, siden jeg er begyndt på min to-do-liste, er jeg blevet meget bedre til sådan. Det ender ikke med, der står 40 tallerkener på en gang. Det er godt. Ja. Så vi lever. Så lidt mere overskueligt. Ja, og så det der airfryer der. Altså, min far har købt sådan 100 og sådan nogle der. Så det er bare sygt OP. Det burde jeg faktisk virkelig også. Ja. Ikke fordi den er svær at rengøre, men det er bare dumt. Nogle gange. Bro, min den ligner, jeg har sygt dårligt som ved. Det er sådan, jeg lukker den, inden jeg skal tænde den. Og jeg var sådan, fuck, den der rå kylling der, ikke? Den går bare igennem sit værste mig. Det er basic ligesom, da nogen skulle puttes ind i et rum, og der blev tændt for... Well, nah, altså... Men det er basically det, der er med min rå kylling, fordi ikke nok med, at den er dead, og jeg skal æde den nu, så... Bro, der er rester fra, jeg ved ikke, hvor mange ting... Okay, det har jeg aldrig kørt min airfryer 2 gange. Jeg vasker den hver gang. Okay. Det er fordi, det er så nemt. Sygt nok. Tager jeg også isbad om morgenen, eller hvad sker der? Nej, det er overhovedet ikke det samme. Jeg har bare sygt dårligt som videre over det. Men altså, jeg ender jo med lige at sådan, se den. Okay, den har fået nok. Og så lige hurtigt tage den ud, så der er ingen, der har set, den har været nede i den airfryer. Nej, okay. Jeg er faktisk sygt klam, tror jeg. Eller det er ret overbevist om. Ja. Jeg tror, du er den rigtige at give dem der, så der skal det. Fordi mig, det, jeg vil overleve med, uden. Men jeg kan godt mærke, det er en god ting for dig. Det er sygt OP. Ja. Sygt OP, jeg skal bare have flere af dem. Så kan du til at bære nogle flere kager der i, jo. True. Skal jeg ikke. Okay. Jeg prøvede at lave, i den her uge, jeg prøvede at lave bananbrød. Det gik bare ikke godt. Altså sådan, jeg tænkte, i oven faktisk. Men jeg tænkte sådan, bananbrød, det er sygt foderen, når man tænker over det faktisk. Yeah. Altså sådan, og hvis man bare laver med, fordi inde på opskrifter, der står der, at du skal putte 0,5 kilo sukker i. Så tænker jeg sådan, altså bananen er jo sød nok i forvejen, så hvis man putter måske lidt vaniljesukker i, så putter man lidt lille smule butterbut sukker i, så kan det jo godt gå an. Og så altså den ser lækker ud op på toppen, jeg skærer den op, så den stadig most ind i midten. Jeg er sådan, hvad sker der? Og så putter jeg den ind i oven igen, stadig most ind i midten, putter den ind i oven igen, og så er den sort op på toppen, og sådan får nok ind i. Hvad fanden er det, der sker? En skill issue. Hvad er det, kan være ovnen. Fem. Nu blamer du alt på min far. Er du klar, hvor meget han har gjort for mig i livet? Du så nytår. Du så den der flæskesteg der. Ja, men jeg ved det var den ene side, der var færdig den anden side. Det er også sygt. Nej, din ovn, den er sygt weird. Det er derfor, jeg bruger kun airfryer nu. Ja.
Jamen, jeg forstår det. Det var også fuldt. Der er nogle ting med airfryeren, der er sådan lidt, at det er for lukket rum til at lave nogle ting. Ja. Så der skal, for eksempel, jeg har prøvet at lave en fucking kage i airfryeren, og der følte jeg bare sådan, bunden den blev sådan fucked up, og, fordi det er så et småt rum, ja, der bliver rigtigt, så varmt. Du kan vel heller ikke ligefrem fyre en fryspizza derinde. Jeg mener, du har en stor nok airfryer. Jeg har prøvet. Ja, det er okay. Du står bare, skærer den der, frosten den der ud der, der skal være plads, bare prop den ned. Ja. Og så er jeg også blevet mobbet i den her uge i min familiegruppe. Vi har jo sådan en far, mor og børn gruppe. Fordi at jeg er sød at skrive ind i den. Okay, det kan også være, at jeg bliver ved at blive sådan rigtig sådan gammel og kedelig. Ja. Men jeg er jo passioneret inden for tilbud. Right. Så når jeg står nede i supermarkedet og tænker, helt sikkert, dude, så skriver jeg bare lige til min familie. Fordi så ved de det, så kan de også købe. Right. De havde halv kilo hakket oksekød, 8-12% for 30 kroner. Mm-hmm. Max 6 per køb, og det betyder basically, køb 6, eller du fucking dumb. Så jeg købte selvfølgelig 6 pakker, og så skriver jeg til de andre, hello, hello, der er det her tilbud. Og så lavede jeg sådan en klassisk far thumbs up. Og så griner de bare af mig, der er en, der siger, at jeg har min farmors sparsyndrom, og hun plejede også at have 2 ugers gammel mælkstående. Så var jeg bare sådan, bro, jeg har bare reklameret om tilbud på noget hakket oksekød, altså lad mig leve. Og fordi det er 60% rabat eller sådan noget. Det er sådan rimelig fucking wild. Ja, fordi de koster 45. Ja, 45,50 ja, normalt. Der stod i Rema, at deres normale pris, jeg var 45. Så hver gang de skal ned, altså jeg kigger bare op på den her skat, der står bare minus 15 kroner. Jeg tænkte bare, fuck. Ja. Jeg sparede 90 kroner. Det er også en mål i livet. Det er, når man bliver sådan rich nok, det får huset, garagen, du skal have en fryser. Ja. En kummefryser. Mm. Og der skal bare, alt der skal ligge, det er bare tilbudsvarer. Yes. Sådan oksekød og kylling, der kan bare være til et halvt år i den fucking fryser der. Det er målet. Jeg troede, du var lige så tryhard som ham der. Der er en eller anden butik, der lukker. Er det Meny? Den stopper. Er det ikke Aldi? Aldi, ja. Aldi, ja. Jeg har set den på TikTok. Han er meget passioneret for det. Så han har simpelthen købt alt nærmest råprodukter, han kunne købe. Så nede i sin kælder, han lavede sig der super. For Meny-produkter, eller hvad fanden er. Altså, så når, altså, Aldi eller Meny? Altså, som han vil videresælge. Nej. Så, nå, går, okay, så siger okay. Så viser han, eller det er jo i TikTok, det er nok for et eller andet nyhed, eller whatever. Så tager han sin lille fine kur. Så går han ned og handler i kælderen. Så han har lavet sit eget supermarked ned i kælderen. Hvordan har man så mange penge? Det er det, jeg tror, du vil sige om garagen. Nej. Skal bare have mit eget supermarked herude, hvor jeg bare kan købe. Går ikke. Fuck, okay. Det er sygt, mand. Ja, så står det bare på det. Så er bare sådan, noget der er en passe på. Så. Det, jeg synes, det var mest, tror jeg, det var, du sagde, han havde en kurv. Ja, det er sygt, tror jeg. Så tager han en kurv. Så går han derned. Hold den her passe. Så kigger han på den, som om man aldrig har købt den før. Du har været i supermarked. Du har betalt for den. No, hvor lækker de har den her. Ja, Roma Torsal. Det er dig, der købte den. Nå, okay. Det er faktisk ikke dumt. Jeg kan godt lide det. Ja, det super alt. No. Okay, sygt. Så længe det ikke er sådan, okay, skød. Nej, det er bare gå ind i køleskabet. Den er godt nok 6 måneder over tid. Ja. Nej. Jeg tror, det var sådan noget sådan pasta og sådan ris, og nogle af her grunde. Og ja, det er smart. Det, der kan holde sig. Ja. Okay, sygt nok. Fuck, det er også right. Ja. Ja, men jeg respekter det også, fordi sådan nogle ting, hvor man tænker, sådan nogle ting, jeg køber egentlig godt ind af, og så når man løber tør, så man sådan, damn, jeg skulle købe mere. Krydderier. Mm-hmm. Jeg kan godt bruge sådan verdens største krydderiskab. Folk der har sådan et walk-in i deres køkken, ja. Det er jo også bare altså. Og så står der bare pasta og ris til et halvt år. Krydderi, jeg ved ikke hvad. Det er rigtigt. De har bare styr på ledet. Jeg hader når jeg er nede og handle, at sådan for eksempel så er derhjemme, så har jeg, lad os sige, en halv pose pasta tilbage eller sådan noget lignende, ikke? Og sådan, så lader jeg være med at købe pasta, fordi jeg er sådan, nå ja, pasta derhjemme, og så sparer jeg jo de her 6 kroner, eller hvad det koster. Men jeg er sådan lidt, brød, du skal købe den alligevel på et eller andet tidspunkt i livet, så køb den der nu, ja. Og du har den derhjemme, og så ender jeg alligevel med at løbe tør derhjemme, og så bliver jeg mega ked af det. Der er bare nogle ting, bare køb det, det er fint. Ja, jeg har det også bare sådan, bare køb det. Og det er sådan noget pasta, koster ingenting. Det er simpelthen det der oksekød, der er, så sådan, bare køb 6 pakker, og så bare putte det i fryseren på dem. Meget smart. Det er rigtigt, meget smart. Sparer på den lange bane. Det kan man. Jeg har stadigvæk en flæskesteg fra sidste år liggende. Sygt nok. Jamen, det er fordi, jeg bestilte nemlig, og så skulle vi købe 2 skinke til at lave toast. Og så i stedet for skinke, så fik jeg 2 flæskesteg. Så det var, well, jeg sparede sådan 200 kroner, tror jeg. Men, wow. Ja. Så jeg har fået den ene flæskesteg her i sommer. Fuld i airfryeren. Fuld god. Altså, det var, jeg fulgte, det var en på tikken, der havde et råd i forhold til, at du skal gøre det der, skru ned 20 minutter, bum, bum, så er den der. Okay, sygt nok. Og sværene var, det der, hvor TikTok er OP. Man skal bare skrive sådan nogle ting der, sådan flæskesteg, hvordan man laver det eller det. Så er der bare 30 sekunders video derinde, hvor folk de bare lige viser det sådan her. Hvordan fordi, finder man ud af det? Hvordan finder du ud af, hvordan du skal lave den i airfryeren? Det har de jo sikkert testet flere gange. Ja, de er det er så fint. Nej, det er så fint. Det var ikke mig jo. Og, not my problem. Og det gode ved dem, det er, at hvis du ser
lad os sige, 10% af den video med flæskestegen, så ser du også 100%, for du skal se, hvordan det slutter. Det er rigtigt. Så de rører altid i at recommende. Det er faktisk big brain. Fordi watch time på sådan en madvideo, du skal se slutproduktet. Du skal jo sjovt nok se det hele. Rigtigt, rigtigt. Så det er smart. Fuck, det er ikke dumt tænkt. Skal du til at lave mad TikToks eller hvad? Nej. Nå. Jeg kan ikke lave mad. Der er i bakery der eller hvad? Jeg kan godt lave, ja, sådan gå ind i Netto og køber. Hvordan lyder din ugentlige madplan? Ugentlig madplan? Er der sådan nogle ting, du sådan specifikt, sådan, altså der er jo sådan nogle go-to ting. Ja. Hvis jeg nu siger frysepizza, ikke, så tænker du, fuck, det er mad. Ja. Right? Altså er der ikke sådan nogle ting, du i ugen tænker sådan, det her, det skal jeg have for at hænge sammen, for eksempel skyer, eller jeg skal have et brød om morgenen med Nutella på, eller sådan. Du ved, sådan, har du ikke sådan nogle faste noget? Hvad får du til morgenmad? Jeg skulle lige hvad laver du egentlig overhovedet? Får du morgenmad? Jeg spiser ikke morgenmad. Nej, okay. Nej, det er rigtigt. Okay, hvad er det første måltid, du får om dagen? Det kan nogle gange variere. Her den anden dag, der er mit første måltid aftensmad, for eksempel. Men, men nogle gange, altså, ellers så plejer det at være sådan, at så spiser jeg et stykke rødbrød om til frokost. Hvad er der på? Ja, du rugbrødstypen, ja. Det makral, leverpostej, hamburg, lige hvad man har liggende, ost. Okay. Vi kommer lidt ind på det her senere i forhold til mad også. Ja. Så kan vi lære dig lidt bedre at kende. Ja. Det er sygt, sygt meta, I også lever i rugbrød i verden. Ja. Det er du kan bare spise det. Join nej, us. Fordi det smager godt. One of us. Ja, præcis. Kom nu, Matt. By the way, nu nævnte du skyer før. Jeg har set, jeg ved ikke, hvad du siger. Okay, hvorhen? Nå, men jeg synes bare, den er udsolgt hele tiden. Hvorhen er den udsolgt? Er det Mango Lime, du snakker om? Nej, jeg snakker om Per Banan. Nå, okay. Fordi der er jo kommet en ny, der hedder Mango Lime. Det er rigtigt, men det, ja, den er altid udsolgt. Og den er altid udsolgt. Jeg har ikke set den endnu. Sygt godt at smage den. Nå, ja, okay. Jeg troede, du havde smagt den, men nej, okay. Nå, nej. Per Banan, den findes ofte i Coop. Ja, det er cool. Men det er de der små der. Ja, det er de små, jeg også har set. Der er en anden. Ja. Så jeg ved ikke, om det er cheese. Jo, jeg tror faktisk, cheese, jeg har en. Den har ikke smagt. Okay. Jeg smagte den anden der, den der ja, lille bøt der fra Coop. Smager godt. Det er basically min barndom, der kommer tilbage med yoghurt. Men bare med skyr i stedet for. Men jeg kan godt prøve. Jeg mener, der er sådan en stor bøt. Per banan skyr. Okay. Så ja, den kan jeg godt sygt godt have. Og for det der Stay Stronger skyr, det er fucking dyrt. Det er jordbær lime. Ja. Det er sådan 21-22 kroner for et halvt kilo. Og wow, man kan bare gå ind på Arlas side, så viser de, hvilke butikker de har. Det er forskelligt. Det er så langt tænker jeg aldrig. Jeg kan lige se skyr, banan, pære. Ja. Jeg skal have banapære. Okay, han er travlt. Han forkorter det. Bananpære. Sådan der. Arla her. Har vi noget? Men det er den her. Er det den, du snakker om? Nej, nej. Det er den lille, ikke? Nå, jamen det er også fordi, det er Arla, det der jo. Det tror jeg ikke, sådan noget cheesy er. Jeg ved ikke, om det er cheesy, der har den. Det ved jeg ikke. Det eneste cheesy, jeg har set, det er den der vanilje. Ja, det er sådan lidt irriterende, at jeg ikke er den største vaniljefan. Så jeg har for eksempel købt den der skovbær. Okay, ja. Men er ikke noget prangende. Fair nok. Og jeg er ikke den der faktisk syg god, ja. Ja. Jeg skal lære vanilje. Jeg tror, men så skal du bare fyre ting i. Mysli, bær, whatever, før det ligesom... Jeg havde en god periode, hvor jeg købte... Så købte jeg ananas på dose. Så tog jeg sådan... Ananas på dose? Ja, så tog jeg to af de der ananas-skiver derud, og så klippede jeg dem ud i små stykker. Fuck, hvor cute. Put det ned. Det smager fucking godt, fordi et ananas, det er jo så sødt. Ja, det er rigtigt. Det er jo sygt easy. For den måde. Er der nogen af jer, der ikke er ananas-typen? Jeg er ikke typen. Jamen, jeg godt kunne spise det. Jeg prøver mig ikke om det. Wow. Jeg er jo ikke pære-typen. Er det mærkeligt? Jeg har heller aldrig smagt pære i mit liv. Du har aldrig smagt en pære? Jeg har smagt før, nej. What the fuck? Okay, bro, nu er du bare different. Jamen, altså, hvad med rivalopgør, der var med æble og pære? Ja, præcis. Det har du aldrig været en del af. Nej, altså, jeg har jo bare valgt æble fra starten af, sjovt nok. Uden overhovedet at prøve den. Hvordan har jeg været inde og taste? Nej, det er sygt. Jeg har aldrig... Men jeg føler også pære sygt irrelevant. Ja, den er der bare lidt. Irrelevant? Ja, der er jo... Hvordan tror du, vi får lys? Jeg tror aldrig nogensinde, at sådan, der er nogen, der siger, hvad er din yndlingsfrugt? Pære. Har du nogensinde hørt en sige det? Det er faktisk ret nok, man er lidt different. Men er vi ikke sådan, at æble også er lidt finished? Hva? Er bananen ikke bare kommet og taget tronen? Bananen er goated. Jamen det er det, men det var det ikke altid. Det var altid æble. Sådan longevity. Du, altså æble havde en sang, var det ikke sådan, æble man, come in for æble. Der var aldrig sådan banan, mand. Men jeg tror, æble var sådan mere on top. Back in the days, hvor der var alle de der sådan tegneserie figurer, hvor det sådan, de så som frødrene ud æbler, når de spiste dem i tegneserier sådan. Ja, rivaliseringen i forhold til æbler, rød eller grøn? Rød. Ja, jeg skulle sige, at det også var gul, det er jeg faktisk ikke sikker på. Du er en rød guy. Ja, grøn det er alt for surt. Jamen jeg tror jeg er grøn. Jeg er faktisk grøn, hvilket, det var lidt en overraskelse også for mig selv. Det er det sygeste take, I nogensinde har på podcasten. Men ærligt, et lifehack til æbler, det er bare lige...
kold i kold vand først. Ja, præcis, det plejer jeg til at gøre. Ej, jeg er heller ikke, fordi jeg har opfundet det. Men det er så godt. Ja, det er så fucking godt. Jeg havde en mega god periode, hvor jeg havde den der ting, der bare kan skære ud på et hug. Mm-hmm. Den der var... Putter du den bare på toppen? Ja, så bare sådan noget. Bum, sygt OP. Ja, enig. Men jo, jeg er faktisk sådan mørkegrøn æbler. Og jeg er med en lysegrøn. Jamen, det er mørkegrøn æbler, hvor de sådan er sådan, du virkelig får, men jeg kan godt, altså sådan surt slik, surt æble. Når jeg ser Warheads, når jeg er i England, jeg skal have dem. Altså sådan noget der. Jeg elsker det. Hvad med vandmelonen? Den mest forgudet. Er det en frugt? Cross? Jo, det er en frugt. Det er jo ikke en grøntsag. Hvad snakker jeg om? Jeg vil også sige, det er en frugt. Ja, godt nok. vi laver udelukkelsesmetoden. Det er jo ikke en grøntsag. Så er det en frugt. Så kan det, okay, frugt. Det må det være. Ja, jamen, det ved den. Okay, ja. Er det der, er I på hype-trainet over vandmelon? Nej, jeg kan ikke lide vandmelon. Du kan lige vand. Det er vand. Hvad? Det er literally. Altså, hvad mener du? Det er vildt. Nej, det er jo ikke vildt lidt vand. Okay, det er vand. Er det ikke sådan 80% vand eller noget? Det er minimum. Jeg kan godt spise det, men det er ikke lige noget, jeg sådan foretrækker. Okay, prøv lige. Nu skal vi kraftedeme høre din for en rand. Nej, ikke fredag, for der er du sikkert fat. En onsdag. Okay. Hvad spiser du? Du står op, der er ikke morgenmad. Nej. Du, så hvad? Tager jeg bare afsted, og hvis jeg har en lang dag, så har jeg nok smurt madpakke med. Hvilken madpakke? Så har jeg råbrød. Okay. Og så plejer jeg at tage et par gulerødder, eller et æble med, eller sådan noget. Du gulerødder? Ja, gulerødder er fucking god. Ja, faktisk, jeg tror gulerødder er den eneste grøntsag. Jeg føler faktisk også gulerødder, ja, det går lidt under radar, fordi når jeg først får dem, så er sådan, at de er ret frøde. Fucking god. Jeg kunne oprigtigt spise gulerødder som slik. Altså, de er så gode. Okay, det er så langt derude. Nej, der er heller ikke. Det er totalt overdrevet at sige sådan, jeg kan erstatte vandmelon med slik her, og så er jo resten af livet sådan der. Nej, du kan ikke. Jeg får sygt meget hate for at skal have gulerød i min bagel. Forts. Nej, jeg kan lige sige. Men ja, det er også fordi for mit vedkommende er det jo fordi det er den eneste mulighed jeg har for at få grøntsager i min bagel. Men gulerod. Så det er mere sådan, når jeg så står og siger nej tak til salat og tomat og alt det her, så er jeg jo nødt til at sige ja til noget, så jeg siger gulerod. Du kan heller ikke lide salat, sådan iceberg, eller? Nej, jeg bruger mig ikke om det. Jeg kan godt spise. Jeg synes ikke, det er lækkert. Okay, kunne du finde på... Nej, fordi det kunne jeg altså... Jeg føler bare, gulerod er sådan, jeg ser dem ikke at være sådan i sådan sandwich eller noget. Så bare være i salat. Men nogle gange kan jeg også godt selv putte på, eller hvis jeg gerne vil være lidt mere mæt, så når jeg laver hakket oksekød, lad os sige til noget pasta eller et eller andet fisk der, så putter jeg bare lidt reddet gulerod. Reddet gulerod. Og så bare putter det, altså sådan, fordi det er ikke smagetagtigt og så. Frokost Norsted, du har fået en råbrød, lille gulerod. Ja, så tager jeg hjem og venter på, at det bliver aftensmad, og så spiser jeg whatever jeg tager til aftensmad. Hvordan altså sådan, vi har sikkert spurgt før, ikke? Men hvordan fungerer det egentlig hjemme hos jer, sådan med aftensmad? Laver I så hver for sig, eller skift? Ja, det er jo det, der er lidt problemet, fordi ja, hun er vegetar, og jeg spiser ikke grøntsager. Er du ikke veganer? Nej, kun vegetar. Okay. Ja. Okay, så er du ikke tryet? Ej, det er ikke sådan helt slemt. Okay. Altså, hvis du er vegetar, det kan man lige leve med veganer, det er helt andet syre show. Så hun er ligeglad med sådan køer? Sådan, der er bare folk, der rører ved deres. Jeg kunne ligeglad med dem. Patter, sådan, at de bare... Altså, så meget mælk, de skal producere for, at hun bare kan drikke et fucking glas mælk om dagen. Det er game. Hun drikker faktisk ikke mælk. Men ost, for eksempel. Ost er et godt eksempel. Præcis. Ja. Og det vil man jo godt ud, hvis man var veganer. Okay, hvad får du så til aftensmad? Det kan være, det ved jeg ikke, altså bøf, bearnaise, et eller andet. Du er sovsemanden, det er rigtigt. Jeg elsker sovs. Du er den, der køber færdiglavet sovs. Færdiglavet sovs? Ja, er du ikke typen, der køber færdiglavet? Altså, sådan Jensen eller hvad? Ja. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Okay. Selvom de faktisk er overraskende gode. De er fine, ja. Okay, men så du laver dem selv? Men jeg laver, altså knor. Ja. Sygt frøderen. Ja. Knors bearnaisesauce er fucking god. Sådan, jeg kan jo ikke lide, jeg har sikkert sagt det først på podcast, men jeg kan jo ikke lide den normale sådan bearnaisesauce, du får til restauranter og så videre. Det kan jeg ikke forstå. Jeg kan godt lide knors. Ja. Men der er stor forskel, ikke? Jo, det synes jeg også, 100%. Ja. Der kan vi lide begge. Ja, men det lyder meget som om, at hvis vi fjerner sådan sovs fra din kostplan, så vil jeg ikke være så fat. Nej, men ikke det. Nej, også det. Men det lyder som om, du ligger på sådan 1200 kalorier på dagen. Jeg spiser ikke. Jamen, det er også det, mit problem der, fordi jeg har en mave, så tænker man sådan, hvordan fuck har du den mave, når du ikke spiser noget om dagen? Det er de ferske slik, der. Præcis. Det er det, mit problem er. Det er, at når jeg så snakker, så går jeg amok. Ja. Så i løbet af en dag, nej, jeg får ikke særlig mange kalorier ind. Og så har jeg jo sjovt nok min cykeltur, og nogle gange går i fitness og sådan noget der. Så altså, der bliver også smidt en del kalorier. Eller forbrændt en del kalorier. Men ja, mit problem det er så, at når lørdag aften, sætter os klar, måske spiller pro class med the boys eller sådan noget. Så i stedet for, at jeg lige siger, jeg spiser måske en chokoladebar, eller jeg tager lige en lille håndfuld slik, eller sådan noget. Bro, altså, så har jeg købt slik for 100 kroner, og jeg hjerner det hele ned på sådan en halv time. Så får du lige slik. Og så får man kvalme bagefter, og skinner læg. Og så fortrøder man alle sine livsvalg. We're in the same boat. Ja, jeg kan kigger bare i det slikskab, der er bare chips, slik,
Brownies. Yes, sir. Det hele. Der mangler ikke noget. Det er også fordi, jeg er typen, når det kommer til slik, så har jeg er dårlig til at sådan lave den der med, okay, vi behøver ikke have det hele. Så hvis jeg er i Føtex en eller anden fredag aften, og jeg tænker, ja, vi skulle gerne have nogle chips. Okay, vi kører chips. Jeg vil gerne have nogle cookies. Vi kører cookies. Jeg skal have en slikpose. Jeg kører en slikpose. Jeg skal have chokolade. Kører chokolade. Jeg kan ikke bare sige til mig selv, okay, hvis vi den her gang kun nøjes med cookies. Og så er det. Du står ikke i sådan en vælgescenarie. Nej, jeg kører det hele. Det gør jeg altid, når der er. Så står jeg dernede sådan, okay, enten så skal jeg have chips med dip, eller så skal jeg have slik. Ja. Jeg troede heller ikke. Jeg troede faktisk kun, du var sådan tykke mennesker, der havde det problem med. Eller det er ikke et problem. Det er et problem. Det er et problem. True. Det er sådan basic ligesom Chelsea. Det er derfor, du er Chelsea-fan. Det første, de bare tænker på en spiller. Vi skal have ham. We gotta get him. Vi kan ikke sige nej, så vi ser det bare. Todd Bowley, der er fucking inspireret det her. Ja, det er ikke engang løgn. No. Men det er mit problem. Det er der, mit problem altid har været, at jeg har ingen selvkontrol, når det kommer til sådan søde sager og sådan noget. Jeg har selvkontrol, men ikke stor selvkontrol. Ej, det kunne være en sjov video, sådan, hvor du ikke må spise usundt i en måned. Jeg vil tage mig så fucking meget. Men hvad definerer usundt? Bare slikket. Bare sådan alt det der unødvendige. Ja, helt sikkert, hvis man gav dig, du skal nå det her i kulhydrat og fedt og protein på en dag, og så det skulle du gøre i en måned, så kan du jo egentlig stadigvæk få slik ind over, whatever, hvis det lige passer ind. Ja. Men for at se, hvad der vil ske på den måned, i forhold til energi og søvn og produktivitet og, well, mause. Ja, hvis du selvfølgelig holder det samme cykling og alt det der, så... Ja. True. Ikke at det nogensinde kommer til at ske, kan jeg godt mærke, men... Nok ikke. Det er fair. Ja. Igen, man skal også leve livet på den måde, man har lyst til. Der er ikke en rigtig måde og forkert måde. Det er det, det er det. Undtagen ham pædofilen, det var det forkert. Well, det er lidt fucked up, kan man godt sige. Ja. Og det Hitler gjorde. Det er også... Det er jo en smagsag. Det er en smagsag. Okay, fair. I'm on the fence. Ja. Super. Men og lige for at komme til et spørgsmål der med Helena. Ja, det er mega fucked up, fordi som sagt, hun er vegetar, jeg spiser ikke noget som helst grøntsager, så vi laver legit hver vores ret every day. Okay, men mindre det er sådan en ret, hvor der ikke indgår kød, for eksempel hvis vi bare laver en eller anden pastaret eller sådan noget. Ja. Kød. Ja. Right, ja, det har jeg ikke prøvet i hele mit liv. Jeg tror altid ikke, at jeg er gået en dag uden ikke at spise kød. Same, okay, fair. Jeg ikke. Men? Fordi jeg føler det faktisk, jeg føler mig faktisk forkert, hvis jeg ikke gør, fordi så føler jeg bare sådan, fuck, det er bare kulhydrat på kulhydrat eller sådan. Der er mange noget. Ja. Men man kan jo få gode. Nej, du skal ikke sige sådan noget ved, vi kan tage kød. Man kan få okay god kød, så jeg kan faktisk lige sige. Og du kan få falafel. Har I smagt falafel før? Nej. Falafel. Det er vegetar. Det er vegetar. Ja. Og det er fucking frøden. Falafel er så fucking godt. Det er, hvad nu det hedder? Det første er, jeg ved det godt. Det er lavet på, ej, det pisser mig faktisk, jeg kan huske det. Fars. Jamen, det er sådan nogle kød i godsøjen. Boller, som er lavet på... Jeg er ret sikker på, det er fars. Fuck, hvor er jeg dum, jeg føler, jeg er ret god lige nu. Er du ved at google det? Det er en slags vegetarisk frikadelle, der er udbredt i Mellemøsten, men oprindelig er fra Egypten. Den laves enten af kikærter eller hestebønner, og krydder skærme persille og hvidløg. Falafel er en populær form for fast food i den østlige del af den arabiske verden. Ja. Du kikærter, jeg tænker på. Men så er der sikkert sygt mange kalorier i. Det ved jeg. Det ser det der ud. Mængde 100 gram. Kalorier på 100 gram. 332, fedt 18, kulhydrat 32, protein 13. Ja. Det er det gode kikærter. Der er protein i det, så det er måden, du får det på, hvis du spiser kød. Smart. Kikærter. 300 kalorier for 100 gram, det lyder meget. Ja, det vil også mene. Det er basically ligesom kebab, det der. Det er kebab. Hvilket også er fucking lækkert. Ja, men det er jo sådan noget, hvis du køber sådan en frysepose der, så står der sådan, det er 350 kalorier per 100 gram, og der er 300 gram i. Så kan man bare købe kylling i kebab. Præcis, det er fucking lækkert. Det er fucking lækkert. Det er også virkelig godt. Ja. Men faktisk lige en anden ting, jeg kan tænke på. For du lavede den der video på et tidspunkt, hvor du taste-testede sådan... Hvor, de der ting, hvor alle sidder og tænker, wow, har du ikke smagt det før? Ja. Som for eksempel Big Mac og sådan noget. Det ville jeg jo kunne lave med frugter og grøntsager, for eksempel. Og det har jeg nogle gange tænkt på. Ikke nødvendigvis, fordi det skulle være en video, men det kunne bare være sjovt at prøve at taste-teste, fordi det er altså 90% af tiden, hvis jeg siger, at jeg ikke kan lide noget, så er det faktisk, fordi jeg ikke har smagt det før. Og jeg gør det hver gang, og så lige pludselig er sådan... Du havde været så god en kok. Ja, jeg tror også, det var lidt... Så skal den have lidt peber, jeg har smagt det. Nej. Vi skal lige smage på mad. Nej, fuck det. Vi satser på det. Det fungerer. Men det er sådan noget, altså, der er så tit, hvor så bliver tilbudt et eller andet, og så er jeg sådan, nej, det kan jeg ikke lide. Og så er det sådan, har du smagt det? Nej. men det gør jeg også med fisk. Ja, same. Fordi jeg har fået en form for fisk, og kigger sådan, eller, den svømmer jo samme sted, så det må da være ens. Jeg har da sådan, hvis de lugter klamt, og så klamt ud, så er sådan lidt, ja. Ej, behov for det. Nej.
Makes sense. Sammen med sådan en makrel. Du siger, du spiser makrel nogle gange. Sådan, oh, det er fucking godt, det ser klamt ud. Mm. Det lugter klamt. Oh, det smager fucking godt. jeg indrømmer, at det ser klamt ud, og det lugter fucking dårligt. Problemet er, jeg lavede den der video, hvor jeg skulle smage ting, jeg aldrig har smagt før. Der smager blandt andet tun. Og jeg kunne egentlig godt spise det, men jeg har ikke rørt det sådan, fordi det er aldrig nogen sådan øde op i mit hoved, hvor jeg kigger på tun og tænker, fuck, det skal jeg bare have, mand. Okay, det kan jeg godt forstå. Det ser lækkert ud, fordi så vil jeg hellere bare være sådan, så kigger jeg på min hakket oksekød til 30 kroner. Fuck, den skal jeg bare have. Det er jo det. Ja, det ser lækkert ud. I get you, 100%. Og det kan du også krydre, sådan rigtigt, som du vil. Og ja, det er rigtigt. Tun, det er sådan lige, okay, du er lidt selv måske. Lidt af peber. Ja, ikke så meget der. Nej, true. Ja. Yeah. Nå, anyways. Ja. Vi kunne hoppe ind i noget, hvor vi egentlig også skal snakke med, hvis der. Hvis vi måske skal lære hinanden lidt bedre kende. Damn. Eller folk derude kan lære hinanden bedre igen. Hmm. Eller også bedre igen. Ja. Vi har nemlig fået lidt lektier for os i dag. Vi har 4 forskellige kategorier. Og indslaget kan basically bare hedde 5 ting resten af livet. Og det er følgende kategorier. Hvilke 5 sange, hvis du måtte vælge 5 sange. Du kan kun høre 5 sange resten af dit liv. Hvilke 5? Du må kun spise 5 måltider resten af dit liv. Hvilke måltider? Du må kun have brug 5 apps resten af dit liv. Hvilke 5? Og til sidst, du må kun se 5 YouTube-kanaler resten af dit liv. YouTube-kanaler? Yep, så hvis du har skrevet Sidemen, så tæller more Sidemen ikke. Fuck, så skal jeg tænke her. Så vi kan lukke med den, hvis det er. Ja. Lad os blive i mad. Fronten her. Hvad skal det? 5 måltider. Og det, jeg synes det er fint at vi kørte op til 5, fordi 3 jeg følte det havde været fuldt nemt. Okay. Jeg følte nummer 4 og 5 vi kommer til at sige i vores forskellige ting, det er dem der kommer til at vise hvor sande jeg er. I måltider? Nej, i alt. Nå. Altså i sangen og okay. Alt. Okay, far. Jeg har måske ikke nødvendigvis puttet det rækkefølge, skal du ordentligt sige. Det har jeg sådan set heller ikke, men jeg tror nogle af dem giver måske sig selv. Okay. Ja. Far, hvor skal vi så Jeg tænkte vi starter med maden. For at se, hvor vi er henne. Så laver vi også en god transition. Sådan, apropos Kraus klamme mad. Ja. Yeah. Well, det var den transition, han lavede inden. Men jeg lavede den lige der. Okay. Yeah. Må jeg lige stille sådan et åbent spørgsmål? Og det er sent at stille et spørgsmål, når vi skal til i gang. Kom med den. Måltider, ikke? Yeah. Det kan jo både være frokost, morgenmad og aftensmad, ikke? Jo. Okay, godt. Er det ikke aftensmad eller sådan noget? Jeg har valgt at sådan lave det sådan, at jeg skulle have, fordi du skal jo tænke på, at jeg skal have det resten af livet. Ja. Så hvis jeg putter, for mig i hvert fald, hvis jeg putter 5 aftensmad, det vil ikke gøre den. Præcis. Okay, ja. Godt. Ja, okay. Ja. Super. Jamen, jeg har også tænkt lidt taktisk i den måde. Crash, vil du så lov at starte? Nu har vi været lidt inde på dine madvaner. Hvad er din go-to? Ikke igen, det behøver ikke være nummer 1. Nej. Men det giver mig, ja, det nok. Det kan du gøre, hvis det er. Det kommer jeg måske til. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har skrevet lidt random op, men selvfølgelig det giver mening, at dem, der først puttede den, er først kommet i tanke om. Ja, nemlig. Ja. Præcis. Ja. Den allerførste, jeg havde på, det er straight up, det er min livret. Lasagne. Lasagne laver snigeren. Ja. Okay. Lasagne er så fucking godt. Det er det. Jeg fik det i går. Same. Okay, well. Jeg fik det til morgenmad. God damn. Ja. Det er fuldt lunt. Ja. Jeg synes også, det er sygt godt. Men okay, det er så også en spoiler. Men jeg føler bare, jeg får det nok til at drøbe på min liste. Okay. Det er ligesom det der med sange, ikke? Altså sådan, hvis jeg virkelig godt klimer, vi hører mig resten af, så havde jeg også hørt det noget ofte. Ja, det er true. Men jeg tror også, det er bare, jeg elsker meal prep mad. Ja. Ja. Så det der tager den også pointene. Og så, som om det smager bedre, fordi det kan meal preppes. Ja, far. Det er sådan min logik. Men jeg synes faktisk også, ja, der er et eller andet over lasagne. Det altså efter. Varmet, opvarmet lasagne, som du har gemt fra dagen før, eller hvor du har lavet det. Ja. Det er en af de sådan, få retter, når man varmer det dagen efter, så er det næsten så godt. Bedre. Ja, næsten bedre. Og hvis man lige, jeg er ikke typen, men jeg har ikke noget mod det. Hvis det er, så kan man spise den kold. Det er rigtigt. Det er nogen godt kan lide. Ja. Nej, det er klart, men ja, man kan. Det er okay, ja. Men jeg vil også foretrække den varm. Men ja. Det er det, der er muligheder. Lasagne, den har, bro, den er faktisk god. Skal vi sige sådan, at hvis han har den på, og vi havde den på, så vil vi sige det op? Okay, men så har jeg den også. Okay, ja, det var lidt det, jeg tænkte. Ja, ja, for jeg har skrevet den som nummer 3, men den kunne sagtens være 2 og 1. Igen, jeg har ikke kørt rækkefølge. Jeg kom bare i tanke om som nummer 3. Ja, hvilket er vildt, fordi jeg fik den, dengang jeg lavede listen. Okay. Ja, okay. men den er på listen, den er på listen. Manden var utro med sin aftensmad. Tænk på alle andre aftensmad. Ja. Den er ikke god, den er ikke skidt. Det er skidt. Nå, min første, det er jo selvfølgelig pizza. Det bliver nødt til. Men hvilken pizza? Umuligt. Pizza, jo. Det tæller. Nej. Pizza, fryspizza. Jo, det gør. Kraus!
Det synes jeg ikke, fordi jeg har pizza, og jeg var sådan, fuck, hvilken pizza skal jeg have? Okay, nå. Okay, hvis vi kører... Og jeg synes, det gør det sjovere, hvis du, jeg skal komme med... Fordi ellers, sådan, pizza du skal ikke kunne bare sige en ting, og så kan du tilføje ting, fordi så har du så mange muligheder. Jamen, det er rigtig, fuck, så er jeg så kan du bare sige ris og kylling, og så kan du sige, oh, det okay. der, og det der, og ja, det der. Ja, ja. Jamen, så går jeg med, så går jeg med salatpizza. Faktisk. Så kebab, pepperoni, salat og dressing? Dressing, det... Nå, er det rigtigt? Ja, der er lige ude. Men jeg kan godt lide sådan en blanding af salat, ja, og kebab og sådan. Mm. Okay. Ja, det. Jeg er gået middel over vejen. Ja, fair. Så det er pepperoni, skinke, oksekød. Ja. Og så du har også pizza på din? Ja. Oh. Det er bare min nummer 4. Jamen, jeg kan også, jeg har også pizza. Det er også min nummer 4. Jeg har så faktisk... Det kan jeg komme ind på, når jeg har sagt andet min valg. Men jeg har faktisk gået fryse pizza. Du har skrevet fryspizza. Ja. Okay. Eller pepperoni fryspizza. Ja, det giver mening. Ja. Okay. Men det er taktisk, vi kan komme ind på det bagefter. Taktisk? Ja, ja, okay. Ja, ja. Okay. Ja, det er færdigt, den skal også. Igen, kan spise for som helst. Den minder lidt om lasagne, faktisk. Præcis. Ja. Så skal jeg vel allerede sige en til nu, fordi at I har vel sagt to nu. Ja, det har vi faktisk. To. Okay, næste har jeg selvfølgelig pasta pesto. Og det er den røde pesto med fløde, pasta og noget kylling. Det kan jeg godt sige. Det kan du sagtens. Ja. Det er præcis God den, jeg har som nummer 1. Godt nok. God det er okay. Rød, pasta, pesto, fløde, bum, vi er der. Ja. Ja. Den er bare fucking good. Der er ikke noget der. Built different. Fuldstændig. Fair. Fuck. Det er faktisk sjovt, fordi nu overvejer, at jeg skal lave en substitution. Fordi du gav mig en god idé med det der, mand. Fordi sådan nok min top 3 livret er pasta carbonara. Men det har faktisk ikke skrevet på. Mm. Han tog vores sunde ret og gjorde den usund. Jeg kan lide det. Ja, præcis. Mm. Ved du hvad, jeg laver en late substitution. Okay. Fordi jeg har faktisk skrevet rundstykker på. Men okay. Nu er jeg jo sådan lidt, hvis jeg alligevel kan klare mig uden måneder. Fuck rundstykker. Så jeg skriver pasta carbonara. Let's go. Okay, fair. Okay. En rigtig carbonara, eller med bacon? Ja, det skal bacon på, jo. Når du kører den med bacon? Ja, det skal der. Men har du smagt det andet? Altså, uden bacon? Eller nej, det der, der ikke er bacon, det der fucking dyrekød. Nå, ja, hvad fuck er det? Er det der hedder guacamole? Ja, sådan noget der, eller sådan noget. Er chorizo, I tænker på? Nej, det der lille bacon. Det der, du lige sagde. Ja, guacamole. Ja, jeg tror, det er det. Hvad? Tænk, gorgonzola? Nej. Nej, fuck af, crap. Brother, du vil være kok. Hvad sker der? Der var grund til, at jeg ikke vil længere, jo. Ja, det er nok. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det. Hvad hænder jeg ikke prøvet det? Nå, men det er jo sådan noget, jeg tror, sådan en skive koster måske sådan 100 kroner eller sådan noget. What the fuck? Og så, jeg har bare hørt, at det skulle være sindssygt. Okay, det er noget. Det ligner faktisk lidt bacon. Ja, fuck, det er noget til at prøve en dag. Men nej, jeg spiser bare med almindelig bacon. Ja, fair. Okay, fair. Ja. Så vi er alle sammen nået til nummer 3 nu, ikke? 4. Altså, vi har sagt vores 3. Vi har sagt 3, synes jeg. Jeg har sagt... Jeg har sagt 2. Jeg har sagt 3. Har du sagt 2? Ja. Har du sagt 4? Jeg har sagt 3. Okay. Nå, min næste, fordi jeg har sagt pizza og pasta pesto. Okay. Jeg har hot wings. Okay. Jeg havde den også lidt op at vende. Den er altså også bare go-to. Den er syg go-to for mig. At også købe en pose hot wings, så smækker jeg airfryen. Ja, fuldstændig. Så er der bare en masse kylling, og selvfølgelig lidt mere fedt på, men forstår det. We take it. Ja, fair. Okay. God. Jeg fortsætter. Jeg har skrevet, den skulle på. Råbrød. Med? Leverpostej. Og? Ikke andet? Han putter ikke agurker på, bro. Og du ikke agurk? Nej, altså, jeg kan godt sige, hvad jeg normalt plejer at putte på, men så... Fuck, I kommer til at roast mig. Oh, nej. Jeg bliver nødt til at sætte mig okay. op her og være jo. Klar her. Jeg har hørt folk... Okay, nu skal du lige holde øje med hans ansigt, right? Jeg har hørt folk, fordi de siger, det skal være en fuldstændig vanvittig billig version af hotdog. Ketchup og ristet løg. Okay, så det var ikke det. Nej, okay. Godt nok. Wow, okay. Det håber jeg fandme. Okay, hvis det er forventningen, så håber jeg, at mit svar er lidt mindre wild. Altså bare remoulade. Er det smør under? Nej, jo. Ikke smør under. Leverpostej og mayo. Mayonnaise er fucking godt. Ja, jeg er ikke for det, men... Det er fucking godt. Jeg skulle ikke selv have det. Lidt. Men nej, jeg har... Okay. Men nej, ikke lige ketchup. Men ketchup og ristet løg. Ja. Så får det sådan en hotdog smag. That's fucked up. Nej. Okay, det er fucked up. Nej. Stik mig skive råbrød med leverpostej og mayo. Boom, here we go. Damn. Så smider jeg min fjerde oveni, som faktisk er min femte. Jeg er nederst på listen, lavede sådan en til sidst. Råbrød med makrel. Fiskefilet. Nå, okay. Jeg troede, det var sådan, ja, jeg smider makrelen på. Ja, den hitter bare. Jeg tænker også, den havde du, så jeg vil sige det også, fordi så har vi representation for de to. Hvilken råbrød? Jeg har jo faktisk lidt... Jeg kunne faktisk bedst lide det der bundebrød. Aha. Ja. Er det det der ovale, eller hvad? Ja, det har sådan lidt større form, lidt sjovere form. Det er så tørt.
Synes du? Ja, jeg synes, det er faktisk det, jeg bedst, det jeg godt kan lide, for jeg synes normalt råbrød, altså jeg spiser også normalt råbrød, men ja, jeg foretrækker faktisk bønnebrød, for jeg synes, det er lidt mere, det er nemlig ikke så tørt som okay, normalt råbrød. Hvis det skulle være normalt råbrød, solsikke. Ja, jeg også bare, jeg skal give mig den solsikke. Ja, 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 den det fucking gør. Banger. Jeg skal selvfølgelig mayonnaise, og igen, jeg må kun vælge en ting, så den står mellem enten agurk eller chili. Chili? Chili er så godt. Chili på makrel på råbrød. Det er så godt, og du fatter det ikke. What the fuck? Jeg kan ikke sige noget. Okay. jeg er ikke fucking skid. Så vil jeg have gurk eller chili? Jeg tror faktisk jeg går med chilien. Jeg tror jeg går med chilien. Agurken den er tæt på, men det smager så godt. Sygt nok. Det er sjovt med det rugbrød der, sådan. Det er ikke fordi jeg ikke kan lide det, men jeg føler igen det er lidt ligesom tun der. Jeg finder bare ikke sådan. Jeg har ikke appetit til det på et tidspunkt, men der. Jeg havde på et tidspunkt hvor jeg købte en pakke rugbrød en dag, hvor jeg bare var sådan fucking prøver at begynde på det her. Mm. Ja. Jeg rørte aldrig pakken, så det gik også op for mig, okay, det skal jeg nok bruge penge på, ikke? Men sådan, der er nogle gange, der har jeg sådan lyst til at købe en pakke robot, og prøve at købe sådan en pakke løberpostej, fordi jeg spiste det før, end sådan, der var mindre, mm, og så prøve at komme ind i den der vane, fordi fuck mine vaner i hverdagen, jeg vil spare så meget tid på en frokost, hvis jeg aldrig hurtigt skulle, ja, bum, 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 så er der mad, det er så fordi jeg skal basically bruge den samme tid, som jeg bruger på min aftensmad, bruger jeg nogle gange på min frokost, ja, så tager varme noget op, ja, ja, så er der muligt at opvaske og sådan noget der, det er bare ja, robot, det, ja, det kunne godt være, at tage et par minutter, godt, ja, det var min lektie til næste uge, at jeg skulle tvinge mig selv til. Måske eksperimentere. Eksperimentere. Ja, altså, du kan jo lave alt muligt. Nej, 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 fem. Nej, nej, nej. Løber på steg. Okay, må jeg lige stille spørgsmål med det. Hvis du er til sådan julefrokoster eller sådan noget, ja, der plejer man jo at få robrød med ja, fiskfilet. Ja. Torskron. Sådan noget der, ja. Ja. Og varm løber på steg. Ja, ja. Og varm løber på steg med begge. Ja, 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 ja. Præcis. Og min tallerken har aldrig set tommer ud. Okay. Den har aldrig været renere. Men, der sidder du ikke engang der, fordi jeg vil sige, Har du smagt varm løbsteg? Nej. Jeg har smagt kold løbsteg, og sådan helt ærligt. Det er ikke det samme. Det er ikke engang i nærheden det samme. Nej, der er stor forskel. Det er ja, det er ligesom, for eksempel, en banan og en banankage. Hold da kæft. Okay, sygt. Det er sådan ja, slet ikke det samme. Nej, det men jeg synes ærligt talt ikke kold løbsteg. Jeg synes faktisk, det, jeg mindes bare, at det egentlig er okay, men det er bare, jeg tror bare, det er tanken om, at det er leverpostej for mig, der ødelægger. Det er også leverpostej er fucking klamt. Måske de også kalde det lever og postej. Ja, det lyder jo to ja, klamme ord. Altså. Ja, det er præcis. Men hvilken leverpostej plejer jeg egentlig at købe? Fordi jeg kan huske min go-to, sådan, da jeg var mindre, det var i hvert fald den blå. Min var baconpostej. Ja, baconpostej. Eller min er stadig baconpostej. Ja. Er det den sorte? Ja, den er også blå. Det er den blå. Ja. Men du kan også få sort, det er den med det sort peber, og hvis noget bacon eller sådan noget. Jeg ved ikke. Mm, der er også en gul fransk postej, den er også god. Jamen, jeg ved, ja, men, sådan men, noget, sådan blå, noget bacon og altså, jeg har også købt, jeg begynder at købe pure chips og så videre, så det kunne være, at jeg lige skulle teste mod i den verden. Ja. Det kan være, det er min lektie til næste uge, men jeg gider faktisk ikke sige, at jeg kommer til at gøre, fordi ved I hvad? Hvad vi har lært på den podcast? Vi siger ikke noget nej, om, hvad vi gør i fremtiden. Vi gør det, og så vi siger gør det. Do the do and don't walk the talk. Don't talk. Yeah. Just do it. Don't talk, Cross. Undskyld. You see just how the turn of table right now? Turn the tape. Yes, it turns very nice. Yes. Big table. Yes. Very flot. Jeg har 4. Ja. Du har 4. Ja. Du har... Jeg har 3. Så kom med din numero... Min næste, fordi jeg skulle selvfølgelig lige have involveret noget morgenmad. Og min morgenmad-go-to er faktisk begyndt at være... jeg kalder den bare A Bacon Sandwich. Men det er, hvor jeg har købt shibata-brød. Ja. Og så deler jeg den selvfølgelig halv op, fordi det er jo fucking lige så stor som nok din... Den er grande. Ja. Selvfølgelig, brødet bliver varm. Jeg laver scramble eggs på panden. Jeg putter scramble eggs ned i brødet. Jeg putter bacon på i sådan en små stykke, hvor jeg lige river det over. Ketchup på, klap sammen, bum. Der er en fucking lækker sandwich. Jeg har okay, ikke den energi om morgenen, men det er fuld lækker. Sådan mit første måltid, det må max tage mig 5 minutter at lave. Ja, fair. Det kan godt være, at jeg skal så prøve at bruge brød morgenmad, og så frokost som den der. Det er, ja, det er en god frokost, det vil jeg give dig. Nej. Ja. Det er også en god morgenmad. Ja, den er virkelig god. Altså, den er virkelig god, ja, men det kræver, at man kan tage sig sammen til det. Det er rigtigt, og den mætter. Sygt godt. Det gør den helt. Hvordan æg og brød og... Den er god. Så har vi på vores... Så bare har vi en tilbage. Jeg kan sige, at min er ikke ret speciel. Nej. Så jeg kan lige så godt starte. Og jeg var sådan lidt... Okay, jeg har mit kylling og pasta. Mm. Det blev som en pesto fløderet. Jeg skal også have mit kylling og ris. Ja. Så der skulle jeg sådan finde ud af, okay, hvilken vej går vi? Går vi tikka masala-vejen? Uh-huh. Jeg har valgt at gå kylling i karrivejen. Helt og bare... Kylling-kaj. Nej, det er en sikker vinder. Ja, ikke kylling med kødboller i sådan noget her? Eller nej, hvad der hedder kylling med kødboller? Boller-kaj, ja. Nej, det er godt, og jeg har fået det langt mere. Men igen, det er 5 måltider resten af mit liv, og skal jeg have mit kylling. Okay. Jeg vil savne for meget, hvis jeg kun havde... For jeg har meatlover, lasagne, makrel. Så det vil sige, at jeg ellers kun havde en ret med kylling, og det var pasta. Ja.
jeg skal have lidt switch up. Okay, over at substitute nu, ja. Så. Jamen igen, jeg har prøvet at tænke taktisk. Der er lidt morgenmad. Der er en god fordeling. Præcis. Der er fedten, kulhydraterne, og der er proteinerne. Så jeg er færdig med mine 5. Færd. Jeg ændrer min sidste, ja. Boom. Og så laver jeg den om til bollerkaj. Okay. Ikke de der sådan store kødboller, som du selv skal lave, eller whatever, men de der små, der du køber i sådan en frysepose, ja. Så der er sygt lækre, ja. Jeg havde ellers skrevet, durum med mild chili dressing, helt sikkert. Come on. Sindssygt. Men vi ender lige til lidt sundere version. Okay. Boller i kaj, den går du bare ikke galt i byen med. Jeg vil sige, folk siger selvfølgelig altid, ens mors boller i kaj, og så videre. Men min mor, måden hun laver den på, og det er sådan, der er også andre, der gør det. Jeg ville høre, om I har hørt om det. Jeg ved, I ikke har prøvet det. Men at lave det på medister. What? Det er det, min mor, hun gør. Hun bruger medisterfars, eller hvad det hedder. Oh. Og så bruger hun bollen derfra. Okay. Smager sindssygt. Ja, det skulle ikke undre mig. Medister er fucking froden. Ja. Enig. Så lille lifehack. Det ved jeg ikke, om det er en lifehack. Jeg smager i hvert fald godt, ja. Men til folk er det ude. Ja, selvfølgelig. Okay, fair. Sygt tak. Okay, så vi får lidt Kai representing her til sidst, Kraus. Ja. Jamen nu kan jeg også lige... Som jeg også vandt på før. Jeg har prøvet at lave den der taktisk også. Jeg har egentlig taget rundstykker først, hvis jeg var morgenmad sorted. Så du skal have din morgenmad nu? Jamen det er også derfor, jeg sagde, nu vælger jeg den fra, fordi jeg er sådan lidt, nah, fuck morgenmad, det er overrated alligevel. Ah, okay, fordi du ikke spiser det. Ja. Ikke sådan. Robrød selvfølgelig har sortet forresten der. Kunne have sort morgenmad, hvis det lige var. Præcis. Ja. Mm-hmm. Og så har vi lavet den klassiske med, jeg tog den der frysepizza, pizza, fordi der har vi den nemme aftensmad, så man ikke lige mærke der. Det er en frysepizza pizza ind. Jeg havde pasta carbonara og lasagne, det der skal være lidt... Lidt mere lækkert. Vi skal bruge lidt mere tid på det, du ved. Og så min sidste. Skal der være noget sundt? Ej, jeg tror, jeg... du er gået Mac'en, man. Oh, no. Ja, okay, fair. Fuck, det er godt sjovt. Jeg tror lige, at... Ja, sådan Mac'en-menu eller et eller andet. Det kunne du faktisk godt have gjort. Ja, true. Men nej, det er hjemlavet. Vi har været inde på det i dag. Bøf bernæs. Okay. Bøf bernæs, og så med kartofler til. Altså noget oksekød... Yeah. Til en burger eller en fancy... Ja, så du selv laver den, eller hvad? Så klapper den sammen, eller hvad? Altså, jeg vil sige, normalt kan jeg godt lide sådan en steak by ribeye steak, eller sådan noget. Ja, det er også virkelig godt. Er man culture? Jeg kan lide det. Ja, manden tjener skies. Sikkert. Man, fuck, det er lang tid siden, jeg har fået en god bøf, egentlig. Ja. Same, det er lidt fordi det er også, jeg har bare skrevet bøf, og så tænkt, hakke bøf. Ja, jamen, det er nemlig det. Det er også min fordi tanke. Fordi det er det, jeg plejer at lave. Hvilket er syg, for det er egentlig også dyrt. Men... Well, yeah, true. Yeah. Hvad mener du går i Rema? Selvfølgelig. Mener du finder Mads tilbud? Hvilke pomme snakker vi så? Den er også vigtig. Ja. Altså til bernæs, der er jeg er lidt underrated. Jeg kan godt lide de der både kartofler der. Jeg synes, de bliver så nemme sprøde. Enig. Jeg var også inde på dem, men jeg går med skivekartofler. Okay. Du, skivekartofler. Ja. Ikke dumt. Også fordi igen, det du siger med, bliver meget sådan nemt dejligt sprøde. Ja, det er vigtigt at ramme den rigtige sprøde. Det er jeg troede faktisk, du ville gå for de der bølger der. Bølgepommes. De er også gode. Hedder de ikke, kan man ikke også kalde dem hashtag-fritter, eller er det dem, du snakker om? Ja, det er hashtag-fritter. Ja. Jeg ved ikke, hvad deres officielle navn er. Chris Cuts kaldte vi det på McDonald's, dengang vi havde dem, hvor jeg arbejdede der. Selvfølgelig, I sådan det. Sygt meget, jeg har været på Mac'en. Okay. Vi skal. Så færdig med måltider. Ja, videre. Det er også den mest passionerede. Det er det. Så de andre går nok lidt hurtigere. Vi er nok også meget enige omkring to af dem, vil jeg sige. Altså, de to af de bedstefølgende kategorier, vi har. Altså, hvilke kategorier? Altså, den ene er vel YouTuber. Der tænker jeg bare, at vi måske er meget enige. Måske Kraus. Okay. Altså. Så lad os finde ud af det, mand. Du fucking af. Det er ikke så fucking vigtigt. Okay. Jeg ved ikke, om det er rækkefølge. Okay, vi kører. Jeg har nummer 1 kanal af Mor Seidman. Du gik faktisk fra den. Jeg har taget den normale Seidman kanal. Det har jeg udelukket, fordi jeg tænker taktisk sådan... Det er lange videoer, og der er mange, jeg faktisk ikke har set. Ja. Så hvis jeg skulle se resten af det, så kan jeg altid gå tilbage og se en masse af deres forskellige ting. Jeg tænker også lidt taktisk i forhold til Mor Seidman har også altså rigtig mange videoer, fordi de uploader. Især i en periode, der uploader de jo dagligt nærmest. Det gør det vel hver december også. Ja, det skal nok passe. Og så kommer der altså, Pro Clubs og sådan noget. Der er lidt... Det er different. Jeg kan se, hvad mener. Og der kommer mange gæster ind tit, så jeg gik med Mor Seidman. Okay. Jeg har også Seidman på den main kanalen. Ja, okay. Det er også fordi... Så kan jeg jo se charity match. Det kan du ikke, JK. Get fucked. Damn, get fucked. TikTok er literally... Ja. All over the place. Det gør det. Det gør med dig. Nå, anyways. Ja. Nummer 2. Der har jeg Seidman. Okay, shit. Du har 2 spots. Ja, man. Men jeg skal da have mit Seidman. På det cinnamon. Man fylder spotsen ind. Det gør jeg sgu. Seidman 2. Okay, den har jeg så ikke. Det har jeg ikke. Nej, jeg har faktisk valgt at gå med MM7 Games.
Okay. Miniminters second kanal. Miniminer. Fordi at han, det er upload daily, og så tænk, igen, jeg tænker taktisk, jeg tror, han er typen, der kan finde på at gøre det der, indtil han er 40, 50 år, 60 år. Makes sense. Han, jeg synes altså, han er slummer som typen, der sådan, han vil nærmest bare gerne være færdig med YouTube. Virkelig? Det har han altid sagt. Ja. Han hader YouTube. Han er blevet lidt bedre, men jeg tror, han har været depressed for sådan en år eller to siden. Jamen, han siger det, ja, men jeg føler også, at han er den, der nærmest den mest consistent YouTuber. Ja, han er altså 110%. Ja, 100%. Så jeg, okay, jeg har ikke Simon på. Det er like, jeg har noget, der er sådan lidt derhenad. Jeg er beta-scored. Som en af mine. Jeg er ikke, altså jeg har, min femte, den ligger nemlig mellem beta-scored og en anden. Okay. Så jeg skal lige se, hvilken mood jeg er i, når vi kommer dertil. Okay, fair. Jeg går med beta-scored på den her. Det er sådan en af de eneste YouTube-kanaler, hvor hver gang jeg ser, at jeg har uploadet, så skal jeg ind og se det med det samme. Ja. No question about it. Okay, fint. Ja. Så er vi ved vores tredje. Ja. Yeah. Der har jeg JJ Olatunji. Virkelig? Ja, den har jeg også. Okay. Den har også. Sådan, han uploader ikke meget, men jeg føler bare... De must watch, når det er der. Ja. Yeah. Sådan Reddit og alt det der, det er bare fucking fedt at se. Forstår jeg godt. Det er et godt break, man kan få. Ja, det er det. Jeg valgte ham fra netop, fordi jeg tænkte, oh, man, det er ikke så consistent. Og hvad hvis han lige pludselig har en periode, hvor ja, så går der flere måneder ind og uploader og sådan noget. Det er mange dage. Nej, okay. Det er lidt tørt. Så du tænkte mere taktisk, en der uploader lidt mere? Ja, lige præcis. Og det her, det er nok, jeg har gået med den kanal, jeg ser mest pt. Lige på YouTube. Det er nok ikke noget, I kender. I har sikkert set dem før. Hivemind. Nope. De har nogle meget populære TikToks. Det er det der, hvor de skal sidde og gætte de mest kendte med det her fornavn. Hvor de sidder to dudes. Og de to, og dem vi literally har ribbet med vores TikTok. Ja. Super. Jeg tænkte, de lavede YouTube. Ja. Og det er basically også dem, jeg har ribbet det der feud. Ja. Hvad sagde du, de hedder Hive? Hivemind. No. Altså V, ja, H-I-V, mind. Som mind. Oh, okay. Ja, altså jeg tror faktisk, dengang jeg lavede den første feud med jer, der sendte jeg en Hivemind feud video til min editor og sagde, det er sådan her, det skal se ud. Ja, okay, fair nok. Bare føl, hvad de har gjort. Ja. Og dem, ja, fuck, jeg ser deres videoer every time, og de laver mega meget sjovt. Hvor sit uploader du det så? Det er sådan hver anden tredje dag. Okay, det var meget godt. Ja. Yeah, true. Sådan relativt tit, i hvert fald et par tre gange ugen. Okay. Uh-huh. Nummer 4. Jeg har valgt at gå med Ryan Trahan. Ryan Trahan, den er god. Det er lige min humor. Ja, ja. Så han skal følge på. Det der akavet, fucked up jokes. Makes sense. Ja. Jeg er igen lidt over i noget nørdet, noget I nok ikke kender så meget til. En, der hedder Asmongold. Pas. Siger ikke noget? Nope. World of Warcraft. Ja, fair nok. Ja. Super, så er jeg lost. Basically. Det er sådan noget, så jeg skal ikke få lang tid på det, men ja, det er sådan noget, han sidder og laver, sidder og snakker og reagerer på videoer. Og jeg har bare set ham i snart 10 år. Det er også lidt grund til, at jeg faktisk går med min næste, har set siden starten, og er stadig sådan, det er must watch, når han uploader, og det er Chris M.D. Den har jeg også på min, okay. Kan jeg da afsløre. Det er, fuck, det er godt sjovt. Fordi igen, det rammer bare in the fields, og jokesne, og det hele. Mm. Han hiver altid gæster med ind, ja. Og siden jeg ikke kan se de andre videoer med Will og Chris, og dem her, ja. Så kan jeg se dem på hans, eller hvad hedder det, Steven Trice, kan jeg se dem på Chris' kanal. Ja. Så derfor er han med. Jeg har da også sådan de der sjove sidejokes, der hele tiden kommer og så videre. Sådan, ja. Jeg synes bare, det er genialt. Så hans der... kanal er vibe med fodbold. Det er legit to ting, jeg elsker. Ja, det er med, ja. Han har en god mulighed. Også den seneste, hvad er den seneste, han lavede? Den med pop golf. Det var det her? Nej, det var ikke ham. Var det? Jo, det var sgu da ham. Var det Chris' kanal? Jo, og det var goated. Det er nok en sjoveste video, jeg har set. Nok en af de fedeste videoer, jeg længere set. Ja. Altså, jeg var bare underholdt fra start til slut. Ja. Hans kvalitet er next level. Fantastisk. Ja. Alene det, jeg ikke troede, det var ham. Fordi det er sådan... Ja, det lignede en Sideman-video eller sådan noget. Præcis. Men, ja. Det er ikke sådan helt typisk Chris M.D. I get you. Men ja, der var fodbold indover, så det var pissefedt. Ja, det var min liste jo, så. Ja, det var faktisk din sidste, ja. Ja. Okay. Har Hvad du, er din sidste? Jamen... Men det er sådan noget af Jeg er så meget i tvivl om den her. Ja, for det er også... Jeg har haft nogle forskellige venner. Chris M.D. er godt shout. Mr. Beast. Ja, jeg havde også lidt Mr. Beast, men jeg var sådan, nej, jeg overlever nok. Jeg vælger at gå med Cody Ko. Okay, det er din humor. Ja. Han er også sjov. Han er bare fantastisk. Cody Ko? Det skal så være hans second channel, som hedder Cody and Ko. Det var han bare reagte, eller? Det er, når man sidder og reagter på alt det der Jubilee og og sådan noget der, og det er fucking sjovt. Makes sense. Så han er på min. Okay. Den sidste, og jeg har også, jeg tror faktisk ikke, jeg går med beta-scoret, jeg tror, jeg går med den anden. Okay. Og det er også af taktiske årsager, yeah. Så er det at jeg tror, det kommer til at lyde forkert, men jeg tror, jeg er fucked, hvis jeg ikke ser ham. Og det er Danny Aarons. Oh. Fordi jeg bliver nødt til at se, hvad han laver. Mm.
for at kunne følge med i, hvad fanden der egentlig fungerer i FIFA. Og så synes jeg faktisk virkelig, at han er sjov, og jeg har stor respekt for, hvad han laver. Og han laver så mange videoer. Ja. Så hvis jeg mangler noget at se, så er han der altid. Jeg bryder mig ikke, om han råber, men jeg synes, han har en sjov personlighed. Og så er det som sagt noget, hvor jeg føler, at jeg kan også bruge det til mig selv. Ja. Til at finde ud af, hvad fanden er det, han gør, der fungerer så godt, hvor jeg kan implementere en smule uden at kopiere, men lad mig inspirere. Så, så han tager den altså for en beta squad. Okay, perfect. Syg bite, du lige tog der, Matt. Det skal også. Okay. Okay. Nice. Skal vi køre videre? Vi har apps. Den tror jeg er den hurtigste. Ja. Ja. Men jeg er spændt. Jeg er lidt spændt. Jeg er også spændt på, hvor langt man har tænkt og alt det der. Ja, det er nemlig også derfor, der kan være nogle taktiske ting igen. Ja. Nå. Jeg starter med YouTube. Ja, den har jeg også. Ja. Den skulle jeg have. Ja. Så har jeg Twitter. Har jeg også? Det har jeg faktisk ikke. Slet ikke? Nej. Umuligt. Jeg har i meget lang tid tænkt over faktisk bare slet Twitter. Jeg synes, jeg får alt mit fodbold fra Twitter. Men det er, og det er det, der er problemet, fordi det er jo det, jeg gør. Men det er bare, fordi der er så meget lort på Twitter også. Ja, men det, jeg blokerer og muter så mange. Også, måske, hvad vi begynder fordi at gøre. At, ja, jeg vil ikke have, at andre trolls, der lever på at blive set af andre, for at tjene penge, at de skal påvirke mit humør. Hvad jeg føler om Kai Havertz har scoret, som har givet mig en glæde, så jeg ikke ødelægges. Nej. Fordi der er nogen, der griner af det. Så er sådan, okay, fair nok. Det må de gerne få deres likes og deres retweets. Ja. Pisse fedt. Men det skal ikke påvirke mig. Nej. Jeg skal ikke tænke, åh, fuck, de er ret. Det var faktisk lidt ligegyldigt mål. Nå, okay. Jeg burde virkelig begynde at gøre det. Så det kan virkelig anbefales. Du tweetede videre det i går. Så hvordan kan du sådan her overveje, at jeg skulle slette Twitter, hvis du stadig sådan har behov det er, for altså, det? Det er fordi, han har en fucking bang af apps, kan jeg godt regne ud. Siden den ikke er på listen. Det må vi jo sige. Ja, fordi hvis du siger en lorte app nu, ikke også? Må jeg også lige sige, at Twitter var også mit 6. pick, hvis det endelig var. Ja, okay. Det var ikke fordi, det var totalt valg fra. Så vil jeg gerne høre dit 5. pick nu. Fordi det er jo så den, der tydeligvis har erstattet Twitter. Det vil jeg gerne høre nu. Kom, all pressure on. Okay, jeg har mit femte, men det ved, jeg har ikke skrevet dem op som, altså. Jo, hvad er den, der tænker, du tænker, der har erstattet Twitter? Jeg føler, at der er ikke nogen af dem. Altså, de alle kunne have valgt over. Google Maps. Brother, du har ikke taget Google Maps på. Selvfølgelig har jeg det. Hvorfor fanden har du Maps? Hvordan fuck vil du nogensinde finde vej uden Google Maps? Du får at vide, du skal være her. Og så er sådan, nej, hvordan skal jeg finde dig hen? Skal du frem med et kort og alt muligt? Total tryhard. Du har ikke taget Google Maps. Det er det, jeg har taget Google Maps. For der har du også lommeregner om på, eller hvad? Ej, gross, det har du ikke. Selvfølgelig har jeg sgu da det. Har du lommeregner om på? Du går med på, at du kan gå ind på Google. Du kan gøre whatever. Det skal jo ikke være en app nødvendigvis. Du kan gå på Twitter på computeren. Ja, men du kan jo vitterligt bruge lommeregner. Du kan fucking købe lommeregner, du kan, fuck, du, hvis du har Twitter, så kan du skrive, hvad er det her på Twitter, og så får du svaret. Åh, god damn. Har ChatGPT'en app, det må man have på i stedet for. Selvfølgelig har jeg lommeregner på. Det er så fucking god. Hvor ofte sidder man ikke tænker. Okay, har du også kalender? Nej. Påmeldelser? Har du også den på, eller hvad? Noter. Det bruger jeg ikke. Fint, okay. Noter er et fucking godt shout, men det har jeg ikke på. Okay. Selvfølgelig har jeg lommeregner på. Har du fucking jeg ved ikke om det der App Store. Nej. Super, så kan du tjekke de nye apps. Jeg downloader flere. Ja. Okay. Jamen, jeg har ikke brug for den, hvis jeg kun har 5 apps. Jeg har ikke det. Jeg kører videre her, fordi vi skal det her, det skal overstås, kan jeg godt mærke. Jeg har Spotify. Ja, det har jeg også. Okay, den har jeg. Sygt. Oh, wow. Ja. Okay. Ja. Sygt nok. Det føler jeg mere wild, end ikke har Twitter. Det vil jeg gerne lige sige. Den er, okay, det er faktisk sygt nok, fordi podcast og alt musik. Ja, hvad gør du så? YouTube? Jeg går ind på Safari, og så finder jeg Spotify. Nej. Jo. Yo. Spotify er ikke specifikt. Altså, men du kan gå på hjemmesiden, ja. Så går jeg sgu da også bare på Twitter på fucking Google sige, Chrome, så skal jeg også lige slette et par stykker, hvis what the fuck, man? Så går jeg, så dropper jeg også bare YouTube-appen, tror jeg. Okay, fint. Okay, så holder jeg mig til, at jeg ikke må bruge Spotify længere. Det er crazy. Kunne. Det vil jeg ikke kunne. Så, jeg køber YouTube Premium, og så begynder jeg at bruge det som så laver jeg en playlist der. Okay. Ja. Du regner noget. Men podcast, der er du lidt fucked. Nej, fordi altså, det eneste podcast, jeg egentlig hører lige pt, det er What's Good, og den er på YouTube, og PSO kommer også på YouTube. Okay. Så I'm good. Okay. Jeg har, den her, den er sådan, den er måske lidt what the fuck-agtig, men jeg kan godt lide den, fordi så mange apps har jeg virkelig ikke behov for. Så jeg har Flashscore på. Ja, det overvejer virkelig også. Jeg elsker bare Flashscore. Ja. Lige, der er en lille scoring, jeg får lidt en besked. Jeg kan lige så starte opstillinger. Ja, enig. På farten, vel og mærket. Enig. Det er nok en af mine mest brugte apps også. Ja. Så den havde nok også været godt sjovt, ja. Wild. Så jeg har Flashscore. Ja. Jeg har TikTok. Jeg har slet ikke TikTok. Den har jeg faktisk ikke på, Jeg føler, man skal have TikTok. Jeg bruger det bare ikke rigtigt. Jeg har også, jo mere jeg sådan har brugt det,
og så ikke brugt det, for eksempel, jeg har ikke brugt det den seneste uge nærmest, der går det sådan op for mig sådan, det er virkelig spild af tid. Det kommer an på, det kommer an på, hvordan du bruger TikTok, fordi igen, hvis du ligger og slapper af, og du bare scroller, så færdig, men jeg tror faktisk, at du, der er mange praktiske ting, man også kan bruge TikTok til. 100%. Okay. Den flæskesteg der er fantastisk. Altså, jeg vil sikkert kunne skrive What's 2 plus 2, så vil der komme en video, der nok kan vise mig det. Det vil da helt sikkert. Helt sikkert. Ja, den er farlig. Den er farlig app at have. Jeg føler, den er farlig app at have, men det kan også være en life-changing app. Prøv at være, hvor mange liv, eller som vi kender nu om dagen. Danny Aarons, du havde ikke kendt ham, hvis det ikke var på grund af TikTok. Nej. Det havde jeg nok. Angry Ginge, ikke spiller den samme kamp uden TikTok. Mm. Okay. Det ændrer jo markant på mange. Jeg vil også, speed med længder. Ja. Det er rigtigt. Så jeg føler bare, at jeg vil stadig gerne have muligheden for at have TikTok-appen, så jeg har muligheden for potentielt selv at kunne sætte mig i. Men prøv at overveje, hvis du aldrig havde set speed på TikTok, og du så endte med at se på YouTube til at starte med. Prøv at tænke, hvad det også kunne have gjort. Ja. I forhold til. Fordi så fik du sådan mere long form fra starten af, og så kunne du få lov at se det hele, helt fresh, i stedet for at du har set nogle små bidder. Det var også altid en charme på en eller anden måde. Ja, men så igen, sådan, hvis man skal kigge på det fra Speeds perspektiv, så er det jo kun gjort en fordel for ham. Han havde nok haft en... Ja, det gjorde en fordel for ham, men tillykke til ham, men det har ikke påvirket. Nå, men det er jo det, jeg tænker på som TikTok, at jeg gerne vil have den som mulighed, så jeg også kan poste ting. Og på den måde... Så jeg potentielt selv kunne ende i sådan en situation, hvis det var. Ja, okay. Ja, så det er begge... Hvor mange er I på nu? Jeg har en tilbage nemlig. Jeg har også en tilbage. 1, 2, 3. Jeg har 2. Så du kan bare fyre. Jeg har Instagram. Okay. Basalt. Den har jeg nemlig heller ikke. Nej, jeg har ikke Instagram. Du har ikke Instagram eller Twitter. Du gider bare ikke social media, kan jeg gøre mig. Pretty much, ja. Ja, far. Og du har heller ikke Instagram. Nej. Ja, far. Men det er, jeg har også tænkt, fordi jeg bruger jo Instagram, men jeg har også tænkt, okay, vil jeg godt kunne klare mod Instagram? Ja, det vil jeg egentlig godt kunne. Men jeg føler, Instagram, det er sådan, det er et sted, man sådan stadig holder øje med dem, man sådan har været, altså sådan, jeg følger nogen fra, jeg kigger folkeskole med, og sådan nogle gymnasie med, sådan, det er godt at sådan lige at kunne se, hvad laver de, og sådan put på story, og så videre, og så videre. Makes sense. Nå. Men så I havde 4? Ja. Så vi alle er nået til den sidste? Det tror jeg, ja. Og hvad? Jeg har Messenger. Jeg har også Messenger. Ja. Shit. Og Matt vil bare ikke være i kontakt med folk længere. Super. Nej, men du vil gerne tjekke din gamle folkeskolekammerat ud. Ja, jeg havde tænkt mig, at vi skulle begynde at skrive over Instagram. Sindssygt. Ja, Messenger, det er basically det, jeg skriver med alle, jeg kender. Ja, det vil ikke kunne klare uden. Okay, jeg fjerner Instagram på det Messenger. Okay, så var det folkeskolevenner heller ikke vigtigere. Nej, det er fair nok. Væk med dem. Men min femte ting, der har jeg har YouTube Studio. Den har jeg behov for. Ja, fair. Det kan jeg egentlig også forstå. Ja, jeg havde den også lidt i overvejelse med sådan... Jeg overlever også ud. Ja. Hvis jeg for eksempel går igennem sådan en dårlig periode, så behøver jeg ikke se det efter 10 ud af 10. Det er fint. Jeg, også fordi jeg har en lille nælder til at stå for alt det praktiske. Så det er ja. Ja. Okay. Så er vi ved. Er der en tilbage? Den er der sidste. Det er sangen. 5 sange. 5 sange. Og det er vel bare jer, der bare tjekket øverst i jeres playlist. I hvert fald nogle af dem, ja. Der er skolet op. Lad mig sige det sådan. Okay. Jeg har skolet op og været sådan, jeg har haft en playlist her i 3-4 år, og været sådan lidt. Hvis jeg stadig lytter til dem her, så må de må kunne et eller andet. Men du er heller ikke en musikmand på den måde. Nej, det er også det. Jeg tror, min kommer til at være sygt anderledes i forhold til Ja. Jeg tror også bare, hvor vi får sikkert alle kritik udefra. Men det er det, der er godt. Det er godt ved musik. Ja. Og det vil jeg skide på. Altså, jeg skal bare vibe til noget musik. Altså. Præcis. Det er det. Så jeg også bare, hvilke sange har jeg kunne køre på repeat i fucking lang tid, som jeg ikke er blevet træt af? Ja. Og så måske også tænkt, jeg har formået at tænke taktisk. Taktisk. En lille smule på den sidste i hvert fald. Okay. Nå. Men jeg var senest, lige siden jeg er enig med dig, det er det der med at tænke på, okay, hvilke sange har jeg sådan lyttet til i længst tid og stadigvæk lytter til? Mm. For det må jo være sådan, okay, så er der noget, der holder ved. Ja. I stedet for bare at tænke om, okay, hvis I har nydt det her indslag, så kan I velkommen til at smide en kommentar med det samme. Altså med jeres måltider, apps, sange, YouTuber og så videre. YouTube-kanaler er det specifikt. Yes. Nå, sange. Men du får lov at starte her. Hvad er din nummer? Det føler næsten, man har taget rækkefølge sangen. Det har jeg gjort. Det har jeg ikke. Okay. Jeg har bare sådan, jeg har taget sådan lidt sådan reason bias, så jeg har taget lidt sådan igen, hvor jeg scroller op. Den her, den scroller jeg op på min playlist. Det er Rasmus Ebak i mine øjne. Okay. Ralle, far, han får lige... Guderne skal vide, vi har lært hende lidt af hvad. Han har nogle bangers. Ja. Rasmus Ebak, jeg føler, at den skal være på. Man skal vibe til Rasmus Ebak. Jeg kan godt lide, der er ingen af der er på, og så er så har I Casey på. Kanye West. Casey? Ja, et eller andet, det ved jeg ikke. Casey er godt sjovt, men jeg har Kanye West på det, kan jeg godt. Ja, jeg har Kanye. Jeg har også Casey på min. Så kan I mening det, jeg siger, og der er ingen af jer, der pikker mig op for at sige det.
Bare sådan, hvor fuck siger du det? Fucking dumt sagt. Sidder i bækken, så bare sådan. Åh, fuck, det er sygt. Fuck, det er crazy nok. Det er sygt. Det er sygt, No. Okay, fair play, man. Men det er, ja, det kan jeg så sige. Det er faktisk min nummer 4, og det er her med Artie Artie og Casey. Det, det er en sang for mig med et banger instrumental, så kan jeg nogle gange. Fordi så må vi få to i en. Ja. Så har jeg det fede instrumental og bare vibe til, og så er der en tekst ved siden af. Ja. Så det var sådan lidt, okay, det er fint. Og den er faktisk også en af grundene til noget andet, jeg også er på. Sådan en instrumental. Okay. En vibe, det kan give. Det kan og så tænker jeg, at jeg skulle have en dansk sang. Jeg lytter nærmest ikke til noget dansk musik. Nej. Så det blev ærger. The Danish representation. Ja, ja sådan det. Nok. Jeg vil sige, den her kategori har nok været den sværeste for mig, fordi du kunne literally spæde mig at lave en liste igen i morgen. Og det var helt anderledes. Der kunne være god sandsynlighed for, at max. En af sangene ville være den samme. Ja. Eller sådan noget. Så, men jeg er gået med den sang, der så nok ville være den samme sang, hvis jeg skulle lave den om og om igen. Det er min yndlingssang of all time. Kendrick. Tæt på. Kanye West. Og det er Kanye. Ja. Runaway. Okay. Hvad? Lad mig lige høre. Jamen, fuck. Det værste, den er meget populær på TikTok. Det er den der, hvor den starter med at være sådan, det er basically bare en tone. Ja. Ding, kører den sådan 14 ding, gange, ding, og så kommer ding, den ding, sidste. Nej, det er ikke den. Og så kommer den til sidst. Jeg kan jo nok ikke spille den endnu, men ja, den er meget, på lavet. Fedt, du har en sang på din top 5, som du ikke engang kan synge. Det finder jeg. Nej, det finder jeg. Så det gør, at man skal høre den, kan man sige. Ja, det finder jeg. Let's have a toast for the assholes. Let's have a toast for the scumbags. Fuck, den lyder god. Ja, tak, man. Vil man høre om scumbags, eller vil man høre om, guderne skal vide. Lad hinanden lidt af. Yes, lad os komme videre. Selvom vi har skændet. Ja, det gør man. Min nummer 1, det er Stay med Bieber og LeRoy. Så det er overhovedet ikke surprise. Nej, jeg tænker ikke, der er nogen overraskelse. Den gav 1,001 på et. Den giver ikke så meget igen. Den var easy på. Ja. Så. Er det din første, du sagde der? Ja, det er. Ja. Det var fordi, at du nævnte jo. Casey. Du nævnte Casey sådan. Okay, så nævner jeg bare den. Oh, ja, ja. Så det er teknisk set min anden, men okay. Den er nummer 1 på listen. Ja. Okay. Yes. Nummer 2, eller 3. Det er 3. Ja. For at se til nogle crush. Jeg bliver i Kanye West. Den her liste skulle sikkert have været ren Kanye West. Jamen, det der, jeg prøvede at tænke lidt taktisk der. Ja, det er det. Men det her, det er den eneste anden Kanye West-sang, jeg har på. Stronger. Okay. Den kender jeg godt. Ja, ja. They don't kill me. Åh, ja. Okay, decent. Fantastisk sang. Fordi gør mig altid sådan godt humør, og den er god til, at man træner og sådan noget. Så jamen, nemlig. Jeg tænkte nemlig, at du var lidt der. Den går også bare til. Præcis. Går til mange formål. Ja, mange humører. Ja, lige præcis. Min er det sygt anderledes i forhold til jeres. Yeah. Mit er sådan en totalt basic white boy sang. Okay, hvad er din? Nick & Jay, lækker. Ja, ja. Det er ikke lækker dog, men det er hot. Boing. Åh, fuck, ja. Jeg prøver mig ikke. Jeg fucking vidste det. Selvfølgelig er Nick & Jay. Nå, den er bare sådan, den er hype, og jeg har så gode minder og sådan med at tage byen, og så out the floor, og sådan. Man mærker den bare. Man mærker bare den sang. Det er så godt. På helt different, men også når man sidder i bilen og skal køre. Den er bare different. Den bliver aldrig gammel. Alle Nick & Jay sammen. Ja, ligesom din Kanye West, jeg kunne lige så godt have puttet 5 Nick & Jay sammen. Ja, I get you. Nick & Jay er også fucking god. Så det er sikkert noget. Og min, det er også en i forhold til, den har en historie, og humøret kan ikke være dårligt, når man hører den. Og den er ikke på min playlist. Den har bare sådan en eller anden, den har bare en stor betydning. Og for den er fucking goated. Og alle rater den forhåbentlig. Og det er mit mest random valg, tror jeg. Ej, det er det ikke nummer 5 nok. Det er Life is a Highway. Den har jeg også. Okay, fedt nok. Ja, okay. Den brugte jeg udelukkende, fordi jeg tænkte sådan, nej, jeg skal køre bil. Den skal på. Den er Life is a Highway. All night long. Det er sygt fedt, du har den på. Ja. Det kan jeg godt lide. Den er god. Sygt nok. For det har jeg også, når jeg er. Men jeg spørger, altså jeg kender den fra biler. Ja, yeah, det var også der, den igen. Okay. Det er fordi, jeg tænkte sådan, det kan være, jeg kender fra High School Musical eller sådan noget shit. Nå, nej. Okay. Der er nogle banger siden. Ja, men dem kigger også på. De var også på playlisten. Helt sikkert, ja. Okay. Nej, okay. Den skulle bare. Ja, færdig, det er fucking god. Og det er det, der irriterer mig lidt, fordi nu har du allerede sådan rimelig blandet. Du har sjov nok også den på, så jeg har allerede sådan lidt mixed. Du har dannet dig. Mit, det er sådan meget en genre. Men to be fair, det afspiller sig godt af det, jeg lytter til. Men jeg havde også den der sådan, skulle man have en eller anden sådan lidt anderledes banger på, for jeg vil måske også gerne lytte til noget andet. Måske det er det, man har lyst til. Så jeg kan jo godt gå med mit. Ej, det er næsten sjovt at gemme til sidst. Jeg går med mit tredje pick. Vi hopper fra Kanye til en anden K. The KK. Ikke mand det. Kendrick Lamar. Jeg er gået med, det var svært der igen, 40 milliarder svang at vælge, men jeg er gået med Money Trees.
Sindssygt. Hvad er det der for en? Beat the last one out to get this dough. No way. Love one, okay. Headed hose. No way. Ja, den okay, der. Okay. Ja, ja. Det var din fjerde. Tredje. Okay. Ja, det giver mening. Jeg har også to tilbage. Så det giver mening. Godt, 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 godt. Eller det ved jeg ikke, om det gør. Jo, fordi du har ikke taget den her runde, så du har lige færdiggjort runden. Præcis. Du har fuldstændig rent. Sindssygt. Fuck, hvor du god. Så god. Okay, fjerde runde. Mm. Selvom Matt, hvor længe jeg har, du har vel været igennem fire nu? Tre. Jeg har tre, ja. Nå, også fordi, nej, okay, du er bare lavet sig herovre. Okay, fint. Fjerde runde. Ja. Jeg har igen den feel good, blev kædet lidt af beatet, og lyder godt, selve teksten er sådan lidt whatever. Ja. Men jeg kan godt lide den. Og jeg har, og det er også, jeg kiggede på, fuck, jeg har egentlig hørt meget, siden den udkom, og jeg er ikke rigtig blevet træt af den. Hvornår det, kom den ud? 19 måske. Okay. Shape of You med Ed Sheeran. Mm. Okay. Ja. Det er et af mine mere basic valg. Jeg skal sige, der går du fuld basic på den. Men det er bare, den tror jeg, siden jeg har kunnet høre den så meget, uden at blive træt af den, og den giver den der, den giver gode vibes. Så er jeg gået med den. Club isn't the best place to find a lover, but ja, det er en grund til, at han synger den, like Die Cross. Me and my friends at the table doing shots, jeg kan ikke huske teksten. Bring it fast and no interest. Slow. Okay, Cross, vi går videre, Hvad er din nummer 4? Jeg fucker mig. Jeg er så i tvivl. Men fordi igen, skulle man smide med M&M på. Jeg er overrasket over, at han ikke har lavet snigerne endnu. Ja, og det værste er, at jeg... But you better never let it go. You only got one shot. Nej, faktisk ikke dem. Okay. Vi er nødt til at gøre det. Vi er nødt til at smide M&M på. Og jeg går med... jeg går med Till I Collapse. Okay, jeg mener også, du sagde, at det var din yndlings tidligere. Så ja, det, ja. Giv mening. Jeg har faktisk kun én... I den der 4-årige lange playlist, jeg har, der har jeg én M&M-sang på, tror jeg. Og det er? Det er Lucky You. Er det med Lucky? Johnny Lucas? Nå, Johnny Lucas, ja. Ja, mm. Ja. Okay, den er også god. Ja. Okay. Det er langt, sådan... siden jeg har hørt den. De rapper fucking hurtigt i den. Ja. Det gør Johnny Lucas altid. Ja. Okay. Ja, den er også god. Okay, så er vi fremme ved hvad? Sidst? Nej, Mads, ja, du har sagt. Ja, jeg har min fjerde. Jeg har gået lidt mere recent bias nu, faktisk. Og det er faktisk min yndlingssang i 2023. Okay. Og det er faktisk, jeg føler, at den er så perfekt, og den er bare sådan lige min vibe, når jeg kører bil, og slapper af, når jeg skal gå en tur, alt det der, ikke? You feel me? Good vibes. Og jeg føler, den er god vibes. Jeg har gået med Uden Dig, Ukendt Kunstner. Den er god. Den er god. Jeg troede, det var perfekt, hvis det rent faktisk var god vibes på noget, men det var det så ikke. Selvom hele verden kaster Ukendt Kunstner på min faktisk, jeg vil ikke engang sige underrated, men alligevel føler jeg low-key lidt underrated. Hvad for noget? Ukendt Kunstner. Nå, som generelt? Det er bare, jeg synes bare sådan... Så, nej, det er ret. Men det er faktisk, det er jo meget populært, og en af de, ja, også en af de bedste sådan, altså sådan, respected, også blandt sådan musikanmelder og sådan noget der. Mm-hmm. Men jeg føler bare alligevel, der... Jeg føler, jeg kender så mange, der bare aldrig har hørt om Ukendt. Men gik folk ikke ret amok, når han kom med det her album? Men det kan være, han har haft en 7 års pause eller sådan noget. Det var det så lang tid? Der var gået rimelig lang tid. Var det ikke 4? Jeg tror det 4. Ja, okay. 2019 er jo, men det er nok sådan. Det der, jeg var bare overrasket, at der ikke er flere, fordi... Det kommer. Straight up nok en af de bedste, jeg er i hele Danmark. Den der sang, der har jeg kørt på repeat, jeg ved ikke. Hurra. Okay. Ja. Nice. Så er vi alle ved vores sidste valg. Ja. Du får lov at starte, Cross. Skal jeg starte? Okay. Ja. Så indtil videre har jeg jo kørt et meget godt tema, kan man sige. Der er både Kanye, Kendrick, Eminem, noget rap. Så derfor giver det selvfølgelig kun mening, at vi slutter af med femte sang. Som også rap. Som er Wildest Dreams, Taylor Swift. Let's go. Okay. Den tog en drejning. Ja. Hvad fanden ja. Sagde du sådan? Taylor Swift, Wildest Dreams. Hvad er det? Say you remember me. Nå! Den er god, ja. Den er fucking god. Jeg vil også sige, hun har et eller andet over sig. Okay. Jamen, det har jeg. Jeg har altid respektet. Brother, okay. Har du set det? Sådan, når hun laver shows, det er ikke lige en time, halvanden. Hun står i 3 timer på en scene, alt er koreograferet. Mm-hmm. Hun er begyndt at date Travis Kelce fra altså Kansas ikke, City Chiefs. Ja, det er for de slog rekord søndag for flest visninger på en Sunday Night Football, ja. Siden en eller anden Super Bowl for flere år siden. Ja. Fordi hver gang, at han griber bolden, eller laver en touchdown, vækker kameraet Taylor Swift. Yes. Så alle hendes fucking fans, de er der bare. De står bare Jude til. Bellingham, middelmådig i afstemning om Player of the Month, siger han, at Taylor Swift vinder afstemningen med 83%. Det er fucking sjovt. Det er så fucking sjovt. Hun er, jeg tror, jeg har oplevet noget siden Michael Jackson. Men det er så vildt med Taylor Swift, fordi hun har altid været populær, altid været en af de større kunstnere, men her de seneste par år, hun er fucking eksploderet. Jeg forstår ikke, hvor huge hun er. Hun er det største, der er. Det, ja. Det er større end The Weeknd. Ja.
Det er det, lige pæting. Altså, det jeg har aldrig opnået lignende. Hun ligger også over 100 millioner nu om måneden på Spotify. Sindssygt. Crazy. Det er så vanvittigt, ja. Jeg har bare sådan, hun har altid, så længe jeg kan huske, har hun været mit total 100%, hvad kalder man, guilty pleasure. Ja, men den er også en god guilty pleasure. Ja. Du kan sådan respect det, fordi, okay, der er en banger. Præcis. Hvis det ikke er den, så er det den der. Der er altid nogen, der er sådan, okay, der er lige en eller to til, eller sådan, okay, fair. I know you were trouble. Okay, helt sikkert. Præcis, den er også god, shake it off. Oh, jeg kunne blive ved. Ja. Så jeg skulle have sådan, der skulle være en på. Det bliver Wild Streams, det er den, jeg lytter til mest lige pt. Ja, okay. Okay. Ja, det er min liste. Okay. Fair. Min, det er Kai Havertz Chant 2023. Man, det var, jeg har Shakira med Waka Waka. Oh man. Nej, min, den er sådan ultra recent bias. Men det er fordi, det er den, jeg viber til lige nu. Jeg føler sådan fair nok at gå tilbage i tiden, og så lige sådan, hvad har man sådan synes var det fedeste i år, og så hvad den sådan, hvad viber du til sådan, okay, lige nu? Mm-hmm. Det er det vibes. Det var min taktik, ja. Okay. Og det er Lamine med Som Forleden. Okay. Lamine, jeg var også lidt, jeg turde ikke tage Lamine på, faktisk sådan, om det er godt nok også reason, så hvad synes jeg om et år? Ja. Nå, det er det. Ja, det er det. Men ja, Lamine, der er også sådan, gode dage, gode drinks. Der er, han har en fed vibe. Han har fucking mange gode, han har også bare en fed stemme. Ja, ja, fuldstændig. Ja. Min, der var jeg sådan, well, jeg var faktisk tilfreds med min, jeg sådan, okay, de fire, jeg har, kan jeg godt høre. Så den her, den skal jeg bare have på, hvis jeg har behov for at høre den. Og nogle gange så har jeg det. Og jeg er gået med The Angel, som er den sang, Arsenal spiller inden kampstart. North London Forever-sangen. Okay. Ja. Den kan altid få mig klar til et North London derby. Wow. Eller bare hvilken som helst fodboldkamp. Og så er jeg også sådan lidt, hvis der nu var regler om, at okay, jeg må ikke høre sangen, sådan, hvis jeg for eksempel er på stadion, så skal jeg bare hænderne for øret. Så den oplevelse vil jeg heller ikke have fjernet. Okay. Så jeg smed The Angel ind. Det er sjovt, fordi af samme årsag sad jeg og tænkte sådan, om jeg skulle gå hen og sige sådan, Blue is the color. Nej, faktisk ikke det. Okay. Chelsea. Fuck, jeg må aldrig være, hvis jeg ikke må høre den værd. Nej, jeg tænkte på landsholdssang, eller så nationalsang. Ja, jeg havde den også lidt om, at sådan, ja, det går nok. Men jeg kan da godt lige ændre til Liquidator. Nice. Det er den der Den er meget. Ja, den er fin. Fair, okay, fair. Jeg er fucking nerd, men okay, slap af, rap god derovre. Det var vores top, top 5, 4 forskellige lister, vi kom igennem. Yes. Hvad, har du ikke sagt din sidste? Ja. Har du? Mm. Nå, jeg tog den til Swift, ja. Præcis. Ja. Cross feeler den. Ja. Og så er vi sådan til den der. Ja. Hvad synes du, at vi skal nu? Jeg synes, at vi skal snakke om vores mega ultra spændende uge, vi nok har haft. Okay. Alle sammen, fordi vi laver jo utrolig meget ud af døren at the moment. Det bliver kort indslag for mit vedkommende. Det kører der for mig. Det er derfor, jeg bare lige tænkte, at det er det. Jeg kan starte hurtigt med at sige, at ikke nødvendigvis sådan dag for dag, men egentlig bare hverdaget, fordi så basic er det faktisk. Okay. Og det er, at jeg har selvfølgelig grindet en masse YouTube, fordi vi er kommet sådan ordentlig gang nu med come YouTube. On, ja, tak. Vi har streamgrindet, yes, selvfølgelig også. Really, det kan vi godt lide. Jeg har lavet mit arbejde for min far der om fredagen, som jeg plejer at lave. Jeg har spillet paddle, og så har jeg været til fodboldkamp. Sygt. Det lyder bare sådan en dejlig uge. Sådan meget basalt, men også lidt det, jeg sådan har haft brug for i noget tid. Jeg føler, at i september, der havde jeg mange weekender, hvor jeg skulle den ene ting, så skulle jeg til bryllup og sådan alle mulige ting. Ja. Så nu har jeg bare været igennem sådan, blandt selv slik om fredagen, helt sikkert. Altså sådan, ikke så meget længere. Ja, fair. Så har jeg diskuteret, hvor nede i brusen, slå en sekser. Eller jeg slår ikke en sekser, men du brød. Ja. Det er så sygt akavet med ham, med Kasse Mansen. Ja, værsgo, du slår bare. Så gør man det, så får man 80, så kigger man på den, og så siger han, det var ærgerligt. Står man lidt der, så klikker man den der, så man kan betale. Ja. Uheldigt. Damn it. Ja. Uber. Det var mig. Ja. Fedt nok. Er din uge lige så vild, eller hvad? Der er ikke sket en fløjtende fis. Ja, udover en fed ting. Ikke det er noget stort. Men jeg havde min første vikarvagt i det nye skoleår. Ja, fredags. Men har du stadig det job ved siden? Fuck. Jeg har bare været sådan, prøv at høre dem, altså jeg er sygt gerne stadig fortsat med at arbejde der, men jeg nu starter selvfølgelig studie og sådan noget der. Og de har bare sådan, ja, jeg finder ud af det. Men har du ikke fri hele torsdag? Jo. Jeg troede bare, så kunne du bare få vagt om torsdagen. Ja, hvis der er noget at lave jo. Det er jo det der. Men jeg synes bare altid, du fik vagter. Jo, men det passer sig godt. Jo, ja, altså det sidste halve år, hvor jeg startede der med at arbejde, der var der nogle perioder, hvor det var sådan hver anden dag eller sådan noget. Ja. Men jeg tror bare, det er generelt sådan i starten af skoleåret, fordi nu er folk lige kommet tilbage, og der er ikke så mange kurser lige nu, de skal jo lige have sat skoleåret i gang og sådan noget. Ja, det giver mening. Det er nok mere det næste halvår, fordi så er man kommet godt i gang, og så er det mere okay, at der er en vikar til stede. Så yep. I fredags var legit min første i det nye
skoleår. Og det var bare fucking fedt at være tilbage. Nice. Det var en ud af de to fede ting, du havde lavet den her uge, by the way. Det var ikke den ene fede ting. Har du en anden? Spil Pro Clubs. Jeg spil Pro Clubs, ja. Ej, det var en ud af de tre fede ting, du har lavet den her. Jeg har været i fitten. Let's go. Det var en ud af de fire. Kan du ikke bare sige det? Han var ude at se Birkene. No. Han var også med, jo. Det er rigtigt, det var han. Han var med. I guess det gør jeg også, ja. Det er ude at se, jeg spiller. Du er ude at se at spille kamp, ja. Det var hyggeligt, nice. Ja. Yeah. Men jeg var også nede at træne. Okay, du så shut the fuck up. En gang, eller hvad? Med du vil call mig ud. Ja. Okay. Men ja. Jeg havde jo sagt, at jeg også ville begynde at ramme de der 10.000 skridt. Jeg sagde minimum 3 dage. Jeg har ramt minimum 3 dage. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg ramte den 4. dag. Men selv de dage, hvor jeg ikke har ramt 10.000, så er jeg alligevel gået lidt. Det er jo så fint. Jeg har været sådan, okay, det kan være, at jeg ikke lige kan nå 10.000 nu, men så går jeg bare en tur, og så kommer jeg noget. Mm. Så står der måske bare 5-6.000, i stedet for ikke dumt. 200. Ja, ja. Sådan noget. Fornuftigt. Ja, præcis. Så det var faktisk virkelig fedt. Der var lige en af dagene, hvor klokken var 10 om aftenen, eller 9 om aftenen, sådan noget, rimelig sent. Og klokken, eller jo klokken, men min skridttæller var på 200, whatever. Og jeg tænkte, okay. 200? Ja, jeg havde ikke lavet noget den dag. Eller det havde jeg, men jeg så ikke haft mobilen på mig. Okay. Den har ikke talt nogen skridt. Men jeg tænkte, okay, nu skal jeg lige op og ramme 10K. Så der gik jeg bare 2 timer straight. Jeg kan ikke huske, hvor meget det var, men ja, der gik jeg bare en tur, og jeg blev bare ved at gå og gå og gå. Jeg skulle bare det hele, og så skulle jeg op på de der 10.000, og det var, og det gør, og det var fedt nok. Det var sådan det, der faktisk lidt kickstartede det hele, for så var sådan, nu har jeg gjort så meget for det i dag, så skal jeg gøre det lidt bedre i morgen, så skal jeg jo sørge for at komme lidt mere ud og sådan noget. Det gør. Så ja, og ja, så træne en enkelt gang, og ville egentlig gerne have gjort det mere, det er bare lidt sløshed, og når jeg så... Føler du egentlig, at din træning er ligegyldig, fordi du også ved, at din kost er, som den er? Så derfor er det sådan, okay, det kan jeg ikke rigtig betale sig for mig at træne. Nogle gange gør jeg, men det er kun de dage, hvor jeg spiser usundt. Så okay. For eksempel sådan fredag, lørdag, søndag. Der synes jeg, man skal have totalt om med mindset. Sådan, jeg har for eksempel sådan, når jeg har været oppe og spille paddle, så tænker jeg, okay, men så er det jo fair nok, at jeg faktisk får noget blæstelslæg, eller whatever. Det kan jeg også godt forstå. Jeg har jo også har forbrændt lidt ekstra kalorier i dag. Men det er fordi, træningen, det er jo sådan at bygge muskler på, ja. I forhold til at smide fedt. Så det der med, at det er svært at bygge muskler, hvis du ikke har fået protein. I forhold til sådan styrketræning, der forbrænder du også mange kalorier. Ja, der er nogen, der siger, at du nærmest forbrænder mere på styrketræning. Men jeg går ikke ud fra det derfor, du træner, eller hvad? Er det også for kalorier, eller hvad? Det er vel også bare for at få sved på panden, er det ikke? Altså, det er bare for at lave noget, og for at... Og også fordi styrketræning er jo også en... Kan jo være en god måde, specielt hvis man ikke er super overvægtig, så kan det være en god måde at smide... fedt på, fordi du egentlig bare omdanner fedtet til muskelmasse i stedet for. Så det kan være en god løsning. Men jeg tror ikke så meget ellers. Det, jeg tror mere bare, at jeg er sådan lidt... Kan du lide det? Nogle gange. Men det er også det, jeg tænker, som hvis du alligevel ikke har sådan, lad os sige, et try-out mål, eller whatever, som du for eksempel har med din personlige træner, og du er jo fast indstillet på, at du har det her mål med, at du gerne vil øge muskelmasse, og alt det der. Og, altså, du har vel mere et mål med, at jeg skal gerne ud og lave noget. Yeah. Så føler jeg også, at man burde have det der mindset med sådan, at når du så har dage, hvor du spiser usundt, så tager jeg op i fitness, fordi så kommer det til at gå lige op. Yeah. Så går jeg ikke sådan i overskud. Det er i hvert fald sådan, jeg tænker sådan, okay, fuck, jeg har virkelig lyst til at blive en selvslæg her den her fredag aften her, men kan du nok lige, jeg tager 2 timers paddle session, eller et eller andet sådan. Jo. Vi får det gå op. Det giver god mening. Altså, jeg var jo også ude, det var om fredagen, jeg var ude at træne, og så spiser jeg jo slik om aftenen, så på den måde har det jo egentlig ramt godt sammen. Ja. Men der tror jeg mere, fordi jeg er 100% enig. Altså, totalt, jeg kan sidde og være totalt, giver mening og sådan noget der, men jeg tror, når jeg sidder i situationen, så tænker jeg i stedet for min hjerne sådan lidt, okay, men nu træner jeg, og så spiser jeg slik senere, så har jeg tid. Ikke fået noget, det er virkelig det sygt statement at komme til, men det er som om sådan lidt sådan, jeg har ikke fået noget ud af træningen, fordi jeg ender bare på 0. Så det var svaret på mit spørgsmål. Svaret var ja. På? Det, du har lige svaret på det. Hvad var det spørgsmål? Det der med, om du følte, at en træning kunne være spild, når din kost alligevel var ligegyldig. Så det der med, at du sidder hjemme... På den måde, ja, var, okay. Ja, så det var egentlig det, jeg mente ja, med, okay. Om du følte, den træning er også ligegyldig, fordi jeg ved, jeg skal have den her bøffel bernese, okay. Så det er sådan lidt, jeg skal have slikket efterfølgende. Så gør træning måske ikke så meget. Ja. Jeg tror, du mente sådan in general. Nej, fordi det behøves man jo. Jo, så er det fordi, man netop har et mål, men det ved jeg også godt, at det har du ikke. Ikke rigtigt, nej. Okay, men så når det er sådan en one-off ting, så er det godt, hvad man tænker. Jeg skal alligevel spise usund, så hvad får jeg egentlig ud af det? Ja, præcis. Ja. Jo, det spiller helt sikkert en rolle. Hvorfor? Men det giver også mening. Ja. Så det er lidt det andet. Men sådan det. Yes. Og ja, ude at se jer om søndag. Det var fedt. God kamp. Let's go. Kan jeg komme lidt ind på? Jackie? Ja, jeg har taget en stor beslutning i mit liv. Okay. Og det var en vigtig beslutning. Tillykke med det, Jackie. Tak for det. Vil du ikke have dit klip? Jeg troede, du skulle til at lave et TikTok-klip.
Sige noget, et eller andet. Jeg vil bare sige tillykke med, at du er blevet far. Nej. Jeg håber på noget bedre for dig, Kraus. Jeg har købt en pude og dyne, som køler. Jeg har bare investeret i mig selv. Jeg har købt en tyngde dyne, som er 9 kilo. 9 kilo, brother. Den er fucking ass. Og den kostede 800 kroner. Oh, og det er bare en fucking murste. Altså, jeg ved ikke, at de siger, du skal lige vente til det. Nej, den er alt. Altså, det er forfærdeligt. Oh my fucking god. Det er helt, fuck, den er tungt. Det er helt vanvittigt. Men er det ikke det, der er meningen? Sådan, eller med, sådan, så får du den over dig, og så falder du sådan tilbage. Jo, du falder til ro. Og det, ja. det kan også være, jeg har det. Det ved jeg ikke. Hvad skulle... Så det er bare det, den skulle hjælpe med, eller hvad? Men det er fordi, for eksempel for folk, der bare ligger og roterer hele natten. Okay. Så den her, et, den køler også, allegedly. Og to, den er bare så tung, at hvis du bare ligger og flyver rundt, du kan ikke bare flytte med så mange kilo. Okay. Eller det ender jeg jo så med at gøre. Men det kræver så bare lidt ekstra modstand. Jeg skal kræfte den fucking skru rundt omkring. Ja. Så det irriterer mig ikke. Ja, til pludselig, man var fucking irriteret. Men puden, genial investering, den er også lidt altså, ordentlig højde, og du kan tage skum ind og ud, og den har sådan en køleside og en varmeside. Kostede, hvad, 450. Og den har været god. Den har været bedre for mig. Okay. Det er stadig der, hvor jeg tænker, den er ikke kold nok til ovnen herover. Mm-hmm. Men det er bedre, det er fremskridt. Jeg sover trods alt en smule bedre. Okay. Men jeg overvejer godt at gå tilbage til min gamle dyne, og kombinere det med den nye pude, bare lige for at se, hvad det gør. Ja, ja, ja. Så nu vil jeg se. Men det var en solid investering. Ellers, så var vi som, ja, som sagt, var til kamp. Og så for første gang har jeg taget, hvor jeg sådan tænkte, okay, damn, jeg har aldrig rigtig rodet mig ud i det, fordi i forhold til lavt selvværd, alt det der. Men i forhold til, når jeg sådan kigge fremtidsmæssigt, så tror jeg lidt, jeg bliver nødt til det for at motivere mig selv. Mm. Når man har trænet noget tid, så kan man godt føle, at det står stille. Så skal du have sådan, nogen har svært at motivere sig på den ene eller den anden måde. Så prøver jeg så det her. At jeg havde trænet, og så normalt, der er jeg gennemblødt i sved. At jeg ikke kan få min trøje af, men jeg havde taget sådan en eller anden fodboldtrøje på. Botafogo, tror jeg det var. Mm-hmm. Som var heldigvis for nemt nok at få af. Og så stod jeg i spejlet for første gang og tænkte, for jeg har normalt aldrig rigtig taget trøjen af op i fitnesscenteret. Og de har jo banger lys. Så jeg kunne ligne en fucking fat ass, hvis jeg vendte mig om. Men lyset, alt spillet, så jeg tog mit allerførste sådan progress pick, hvor jeg bare sad og kiggede på det sådan... Sådan 2 minutter, sådan damn. Ja, sådan jeg før efter, eller hvad har du før? Jeg har et førbillede, og det er et dårligt lys, og det er fra, altså fra sådan startet med at træne, hvor man sådan, og det er ikke helt den samme vinkel, det er hjemme på mit badeværelse, og lyset er anderledes. Så det er sådan totalt snyd, men det gav stadig sådan, okay, fucking fedt, nu, næste gang jeg skal op og træne, selvom det bliver ikke det samme, så bliver det sådan, man er mere motiveret til det nu. Bare grund af sådan en lille ting. Det er da bare mega fedt. Ja. Det er da lækkert. Altså sådan, jeg tror også, det vigtigste er jo bare sådan, om så det førbillede har dårligt lys, så er det sgu da bare federe, hvis det har fået det til at ligne, at det har mere progress. Altså, du har jo selvfølgelig gjort progress, men så du har gjort mere progress, fordi så motiverer det dig mere. Ja, det er, sådan, det, så er du bare det, sådan, det er bare en mental ting. Om der egentlig er overhovedet er ændring fra det første til det andet billede fysisk. Altså, hvis en person kiggede fra dag 1 til dag 90, eller hvad det er. Det ved jeg ikke. Det er der jo så. Mm. Men der er i hvert fald større forskel fra billede 1 til billede 2, i forhold til, hvad der egentlig var i virkeligheden, sikkert. Men jeg nød det, og jeg husker det vildt, og jeg har det stadig. Og jeg sådan, hvis jeg lige, sådan, lige mangler sådan lidt, så kigger jeg for det, og tænker, okay, der er lidt der. Ja. Det er sgu lækkert. Hvor lang tid har du været i gang nu, Ine? Jamen, jeg tror, de der 90 dage, jeg lige sagde, er sådan rimelig godt shout. Okay. Jeg er ikke helt sikker. Og, du, det har været sådan consistent, føler du? Ja. Okay. Altså, det er jo... 3 til 4 dage, så kom det lige en London-tur, så var jeg lige i sommerhus. Så er der lige 2 uger, hvor jeg sådan, så kom jeg så hjem fra London og gik op og træne med det samme. Ja. Men det er trods alt stadigvæk blevet gjort. Men jeg startede 3. juli med det første progress-billede fra det andet, som var i går, som var den anden. Så det er 3 måneder. Okay. Nice, JK. Det skulle godt klare. Det er noget, Kraus ikke er god nok til. Og mig, men vi nævner bare lige Kraus. Okay, far. Oh, nice. Du troede lige, at jeg skulle til at teste Kraus. Hvor jeg tager mig med, slap af. Jamen, jeg skal også sige, at du skal, selvfølgelig skulle du tage dig selv med i den. What the fuck? Why said fuck me for? Yeah. Men ellers, ja. Så var der... vi selvfølgelig spiller i Pro Clubs, hvilket var fucking sjovt. Ja. Yeah. Også fordi vi rent faktisk snakker med Opinji igen. Det er rigtigt. Det er lidt hyggeligt. Yeah. Og så ugens fælles punkt. Det var... skulle jeg sige Watch Along? Var vi der alle 3-2? Nej, du var der ikke til Watchalong. Vi lavede også Watchalong. Vi gør også for hyggeligt. Men vi var til kamp i Birkene, og vi vandt en kamp. Du får det til at lyde, som om vi ikke vandt en kamp. Prøv her, jeg har spillet 3 ligakampe for os, og vi har ikke tabt endnu. Nej, men det var også derfor, jeg lagde tryk på, det var i Birkene. Det var vores første hjemmeside den her sæson. Okay. Det ved jeg, fordi vi fik en kasse øl for det. Nej, det er det. Ja. Rigtigt. Så, ej, det var rart at komme ud og spille lidt bold efter sådan den der frustrerende Nyborg-kamp, og så
Og jeg føler også, det var perfekt vejr. Ja, det var det nemlig. Banen sådan, var der ikke sådan tør. Den suttede lidt. Ja, det suttede lidt, det var det var. Men sådan, der var i det mindste sådan lidt vådt, eller den var fugtig, eller hvad fanden man kalder det, som gjorde den bedre at spille på. Og sådan, ja, perfekt vejr. Og Kraus var ude at se første gang, hvor jeg spillede også. Og jeg venter selvfølgelig bare på fuld analyse for Kraus nu. Ja, det er rigtigt. Det første kamp, du ser Mads spille sådan noget. Come on. I hvert fald i virkelig, ja. Ja, du så mig i Karlslund sidst. Gjorde du? Har der været ændringer, eller er det meget den samme spiller? Well, i Karlslund, der brændte jo en friløber. Og du var jo rigtig ude at se den, ja. Ja, det er rigtigt. Og Jake gik ud efter 5 minutter, eller sådan noget. Jeg spillede 20. Okay. Jeg glemmer ikke den kamp. Well, jeg har ikke været der siden. Det kan jeg godt forstå. Jeg vil sige, jeg var meget imponeret. Og af hele holdet generelt, eller mange af spillerne generelt. Spiller faktisk godt. Det var også en god kamp for os, i forhold til kommunikation og bevægelse. Præcis, der var god lyd på, og gode kombinationer, og I havde virkelig fundet ud af, hvordan man kunne ramme dem. I skulle så måske bare score 5 mål, men det er så, hvad det er. Virkelig. Ja. Men jeg synes oprigtigt, altså, og som jeg også sagde til dig, du fik min man after match. Come on! Altså det var mellem dig eller Jakey. Og så tænkte jeg, Jakey han skal ikke have den. Også fordi jeg vidste Jakey ville få den. Kunne du ikke bare nøjes med bare roe sammen på boxes? Jeg vidste du ville få den alligevel. Så bare come up i stedet og fortæl mig noget. Det er jo bare snakke godt om mig. Det er ikke sådan det fungerer her. Jeg er ikke færdig nu. Men det var flot, Matt. Det var en god kap. Og det er altid, jeg synes altid det er sjovt at se folk man kender i sådan den sammenhæng. Fordi det er bare lidt mere seriøst. Og man er sådan lidt i en, altså man er jo sådan lidt i en, jeg kan ikke kalde det trance eller sådan noget, men du er sådan lidt i et mindset, når du er derinde, at man er lidt mere aggressiv, man råber lidt højere og sådan noget der. Ja. Det er jo ikke ligefrem det, man er vant til at se med, ja, hvis man bare sådan hænger ud med en normalt. Så det er sådan lidt sjovt nogle gange at se Matt, der bare sådan, for helvede, kom nu, eller sådan noget, du ved. Altså fordi Matt, hvis du mister bolden, jeg skulle lige til at sige det. Så er det den samme, du laver, det er sådan, du siger fuck og hopper. Ja, jeg har fået en dum vane, jeg kom til at tænke på det, jeg gjorde sådan 5 gange i den kamp, eller der, hvor jeg siger sådan, fuck, eller sådan et eller andet sådan der, hvor jeg bare sådan, men det er fordi, jeg ved ikke hvorfor, jeg har sådan behov for, at folk de også skal vide, at det var min fejl, og jeg godt ved, at det var min fejl. Ja, så når jeg ligger en lang bold, og der er en, der har taget et godt løb om det, så der er, jeg ved ikke, om vi skal nævne navn, men ja, vores angriber, eller whatever, og jeg ligger en lidt for lang bold, så vil jeg gerne have, det var godt løb, du tog, det var bare mig, der var shit. Ja, så der var så lige sådan, fordi jeg ved, jeg kan gøre det bedre, føler jeg også. Det er så godt. Der var hver gang, hvis man ser, jeg har en tendens til, og det er helt sikkert dumt i forhold til, hvad formen nogle gange siger, eller hvad benene siger for den sags skyld, men hvis man ser mig tage de der sprint, hvor jeg jagter en bak 80 meter nedad, og så spiller de den ind, og så jagter jeg diagonal med, det er ofte fordi, det er mig, der har mistet bolden. Så hvis man ser mig lave det der, og man ikke lige fulgte med i kampen, det var nok jo godt at tage bolden. Ja, pretty much, yeah. True. I stedet for lige, så står man bare lige og kigger, den tager du, eller sådan eller andet. Andre, det er også god indstilling. Ja. Vind den tilbage. Man bliver også lidt exposed. Men, Det gør man også. Men det var sgu noget rart at spille fodbold, og vi havde brug for lidt selvtillids boost. Også det. Ja. Så vi sad på podcasten, og var sådan, vi spillede kamp, og det gik ikke så godt. Vi trappede igen. For det var sgu en god oplevelse. Det var en god kamp. Hvad er det? 4-2. Det er også sygt, den er 4-2. Ja. Og det skulle, vi skulle score 10 mål. Ja. Det er jeg også enig i. Fordi jeg føler, at jeg fik en assist, men jeg kunne godt have fået 3 eller 4 måske. Ja. På nogle af situationer. Ja. Men it is what it is. Jeg synes også, at vi skal være med sådan, jeg var med på bagefter, at vi var sådan lidt sådan, hvordan kan vi ikke vinde 6-0 over dem her? Men vi skal bare være glade for sådan, vi vinder en fucking kamp. Vi vinder en kamp, ja. Så tager vi det med, fordi det havde sgu da været endnu værre, hvis vi havde tabt til dem. Ja, og det havde også fordi, at deres andet mål er fucking godt. Ja, det er det. Altså, ja. Så det er sådan, hvis de gjorde det der noget oftere, du kan ikke kritisere, du kan kritisere for, at de ikke presser til indlægget, men du kan ikke kritisere målmanden eller forsvaret for opdækningen. Yes. Og så sådan, hvis de gjorde det flere gange, så kunne vi den endte uafgjort, og så havde vi været pissed. Ja. Og så synes jeg også, som der blev sagt inden kampen, sådan, fodboldforståelsen mangler de måske lidt. Jeg synes helt ærligt ikke, de var sådan dårlige. Nej, de havde 12'eren derinde, jeg skulle rende rundt og opdække. Ja, hver gang han vendte på første berøring, han fløj rundt, han var så god. Ja, han var sygt god til at vende på bolden. Ja. Os, altså hvis det holdt de stillede 15 meter dybere, så vil de vinde kampen. Det er rigtigt. De havde nogle fine spillere, og deres, altså, jeg kunne godt lide deres captain, han var altid, altså han var god til at få holdet han støttede, op, og råbt højt og sådan noget der, tog ansvar. Jeg havde så respekt for dem. De har tabt alle deres kamp jo, og der var, altså det var bare, de hjalp bare hinanden. Ja, de mødte Bob, og sådan, prøv at have ikke noget fucking bullshit, og man kan selvfølgelig blive irriteret på hinanden og sådan noget der, men ikke noget med, at man bare sælger holdet, eller siger, fuck dig, din idiot. Det var bare, og det var stabilt, tak for kampen efter, så der var ikke... De var generelt, det er sådan nogle modstander, man er glad for at møde. Ja, det er sådan præcis. Også fordi, de kunne, der var på et tidspunkt, hvor, jeg ved ikke, om I hørte dem, men der var på et tidspunkt, hvor de havde hjørnespark. Nej, I havde hjørnespark. Og så deres angriber står selvfølgelig på midten af banen på kontra, og der står én spiller, altså for Birkene, og dækker ham op. Og han råber så til
en anden, at jeg skulle lige have en spiller med ned, for at dække ham derop. Ja. Og så ham der, han, Magernas angriber, eller hvad det var, han spillede, han kigger bare ud og siger sådan, bare rolig, altså, så hurtigt er jeg heller ikke. Og det var sådan noget god lige at sådan, under kampen, at man lige kan fyre sådan noget af. Enig. Ja, der var også på et tidspunkt netop, hvor jeg havde taget sprinten for at følge deres bak, der tog sådan en lang run. Ja. Og så slipper han den, og jeg takler ham ikke, og bolden kører videre. Det kigger han også på mig. Skal vi ikke aftale det der? Det er det sidste gang, vi gør. Sidste gang, vi gør det der i kampen. Jeg er sådan, jo, jeg går bare ind ved den igen. Det gad, der var ikke nogen af os, der gad det der længere. Det var med sådan 10 minutter tilbage. Ja. Fuck. Så ej, det var sgu fint nok. Og vi manglede ellers lidt af nogle fine spillere, der kunne have hjulpet os, men vi kom ikke godt fra det. Ja. Ja. Gør vores ting. Og det er også det der med, at vi kommer hurtigt foran. Ja, det var lækkert nok. Det var i hvert fald sådan meget korm, vi kom sådan ret hurtigt foran os, sådan 2-0. Ja, fordi men ligesom man har set i sådan nogle kampe, hvor hvis der er nogen, der parkerer sig, og så dem, der skal vinde kampen, de bare presser på, og så ender man med at blive ramt på en kontra. Det var sådan, vi vandt 4-1 for et par uger siden. Ja. Den kamp havde vi jo på en måde ikke ret til at vinde. Nej. Men vi kører 4 kontra på dem. Ja. Det er true. Fordi de blev frustreret og utålmodige, og så ramte vi dem. Ja. True. Så. Giver mening. Ja, men det var en god kamp. Det var en nice kamp. Ja. Og to passer for JK. Ja. Yeah. JK med to passer. Man on fire. Ja. Come on. Come on. Jeg lavede Kraus inden at lave YouTube det senere. Ja. Da vi spillede Pro Club dagen inden. Men du nåede vel aldrig at se 1-0 målet? Eller var du der? Jo. Men var I der til kampstart? Vi var der sådan 2 minutter efter kampen. Okay. Gang eller sådan noget. Okay. Det var ikke meget. Det var lige bespark igen. Jeg scorede til 1-0 efter 10 minutter eller sådan noget. Ja, det gik ikke så lang tid. Og det var der, hvor du laver ikke Jude, og så tænker jeg, skam. Hvad fuck har du lovet mig? Så jeg også, jeg kunne godt se, at jeg tror også godt, jeg vidste, du var der. Det kan jeg ikke huske. Nå. Men så vidste jeg i hvert fald i pausen, at du var der. Så sådan, damn, get ikke Jude, I'm sorry. Og så fik du den så bare i anden halvleg i stedet. Præcis, det var god stil jo. Ja. Du tænker, jamen vi skruer igen, så Kraus kan få sin jule ting. Men det var sådan nogle tilfredsstillende mål, vi lavede. Fordi det første mål, jeg laver, det var vores angriber, jeg er offensiv med. Han får den, trækker forspiller til sig, og jeg laver bare et normalt dybdeløb sådan rundt om. Og lægger den forbi målmanden. Det andet, det er præcis det samme, hvor Matt ligger den i dybden. Er det til mig, du har løbet til? Ja, jeg tror, det er faktisk mod dig, hvor I så bliver i tvivl, om du er i offside. Eller nej, du lader den gå i hvert fald. Jeg lader den gå. Ja. Og det er simpelthen grundet, at vores angriber kommer fra den anden side. Og den ligger til mig, der ligger den nede med højrebenet. Og der ved jeg godt, han er højrebenet. Jeg er ikke højrebenet. Mm. Så jeg lader den gå. Og så løber han ud, når målmanden scorer så. Og så står der 2-0. Og vi og 3-0, det var straffespark, var det ikke? Jo, for det var også i første halvleg. Det er rigtigt. Ja. Hvor jeg får den i dybden, og tager et træk forbi, og så, jeg er egentlig forbi, er det fucking nede? Jeg er forbi ham, og jeg kan se hjørnet er åben, han dækker forreste, så det lange er åben, og jeg skal til at skyde, og så får jeg bare en bang, en hel arm ind sådan i siden. Ja. Shit, under 4 timer efter havde jeg stadig sådan et mærk ind her på siden af ribbenet. Altså, du så det også efter kampen, ja, den der hånd der var plantet. Ja. Jeg er fucking nede. Men Andreas skruer trods alt på straffesparket. Yep. Så vi tager det. Come on. Ja. NFP'er sidst, kan jeg claim. Ja, det står ikke på appen. Den får desværre. Sådan skal det ikke være. Men så scorer de vel også 3-1 efterfølgende? Ja, altså, de scorer 2-3. I starten anden halvleg har de en god periode. De rammer overlægger. Totalt kaotisk, og vi laver bare sådan dumme fejl hele tiden, og spiller ikke bare sådan det simple spil længere. Præcis. Nej. Det var meget frustrerende ude på sidelinjen, at stå og være sådan, at prøv nu lige fokus. Ja, bare lige sådan, ro på. Lad være med det der med at bare fyre den væk og stress og sådan noget der. Tag det stille og roligt. Men det er jo igen, det er ikke alle, der har sådan en fodboldforståelse, fordi det måske, de har spillet fodbold 10 gange eller sådan noget. Mm. Så selvom man kan sige ro på, så frygter du bare for, jeg har 4 bulldozer i nakken, men du ikke har det der overblik til at vende om. Yeah. Så du slipper bare bolden med det samme, men så mister de den, og så kører de andre bare på. Det så det var fair nok, de scorede, fordi de havde ramt overligger, og jeg tror, vi havde haft en god redning inden da. Ja, de har haft for gode chancer. Så fair nok. Ja. Og så går der faktisk noget tid, hvor vi egentlig, jeg synes ikke, vi skaber ret meget i anden halvleg, gør vi det? Ikke rigtigt. Det var sådan lidt kørt, når vi skulle køres hjem. Ja, fordi vi kørte omstillinger, men de nåede ikke rigtig at blive til chancer. Nej. Det blev sådan, de gik meget døde, så blev bolden for lang, og så ud på kanten og sådan. Og så skete der ikke rigtig noget. Ja. Men ja, 4-1, det er så, jeg tror, det er en, der hedder Simon, der lige startede ude i klubben, dribler indad i banen, og så formår jeg så at løbe sådan rundt om ham og i dybden. Ja. Og der er det bare en kopi af 2-0 målet. For der kommer Kim også, vores anden, altså angriber, løbende i dybden, hvor han stopper helt op og lader den gå. Det er rigtigt. Hvor jeg så, og jeg har bolden. Og jeg ved ikke, jeg har alt for meget plads, og alt for meget tid, og det er farligt. Ja. Sådan en som mig, jeg har ikke god nok hjerne, så jeg skal bare, gerne sådan ligesom Smith Rowe, første berøringen. Ja. En afslutning med første gang, så er der større chance for, at den går ind. Ja. Fordi jeg har bolden, og jeg når at tænke, okay, skal vi loppe? Nej, du skal ikke loppe. Og så venter, okay, han står
og dækker det lange hjørne af. På et eller andet tidspunkt, så må han jo gå kort, så han kan skyde langt. Ja. Han bliver bare stående. Så endte med at skyde kort og tænkte, han tager den 100%. Det gjorde han heldigvis ikke. Præcis. Og så fik du den fucking 20-jubilæs ind. Jeg var så glad. Kom on. Jeg var tilfreds. Og yeah. 4-1. Jeg synes, det var en god kamp. Ja, 4-2. Ja, så skruer de så efterfølgende. Ja, det var ret godt mål. Det var bare godt mål. Kommer ind og tager løbet, og så hovedet overlægger ind, eller hvad fanden var, eller sparker den. Ja, så det var en inderside, ja, det var vildt godt lavet. Og ret godt sparket ind. Ja. Jeg synes, det var fed kamp. Sådan, det var, jeg kunne godt lide kampen mest af alt, fordi jeg ved godt, på midtbanen, der får du ikke sådan super meget tid. Men jeg føler alligevel sådan, at når jeg fik den tid, som jeg så gjorde i kampen, så kampen sådan lige noget for mig. Jeg kan godt, altså jeg er jo egentlig en meget basal spiller, hvor jeg egentlig bare, jeg prøver bare at være i trekanterne. Og så spille den rundt. Mm. Og hvis jeg så har pladsen, så vil jeg gerne slå de her tværs over lange bolde, eller lange stikninger. Fordi det føler jeg, jeg er god nok til at kunne ligge. Mm. Og det føler jeg også sådan, ret godt ud af. Det var sådan en kamp, hvor hvis vi havde haft for startende kanter med, havde vi feastet. Ja. Netop fordi du havde den der plads i området. Især hvis du kunne lægge den op på en mig eller Simon lægge af, så havde du altid så meget plads. Og så bolden var fint nok til vores kanter, men de er bare ikke ret hurtige. Så enten hvis de fik den, så ville de nok ikke kunne sætte en mand. Nej. Ellers så ville de ikke kunne nå den. Yeah. Så var det dejligt nok efter kampen sådan, du fik jo selvfølgelig 7 stemmer som kampspiller. Fair nok. 2 mål og alt det der. Jeg blev snydt. Ja, det var... Nej, det gør ikke. Men bare sådan det der med, jeg fik jo også 5 stemmer. Jeg var bare sådan, for mig, jeg har sådan til tider svært ved at vurdere. Det er derfor jeg faktisk spurgte dig sådan oprigtigt sådan, Crash, jeg er klar til analyse her. Fordi til tider er jeg i tvivl sådan nogle gange om det jeg gør, om det er rigtigt, eller om det er godt, eller et eller andet. Og så var det bare fedt sådan, jeg ved ikke, 5 stemmer lød sådan 5 mennesker. Men altså sådan, det var fedt at 5 fra ens hold sådan, havde set sådan, du spillede en god kamp. Ja. Sådan. Altså, så det tager man til sig. Vi burde jo bare købe et VO, burde vi ikke det? Altså til foråret. Et. VO-cam. Det kunne være for det, altså det kunne være, altså ikke fordi vi skulle bruge det, og YouTube-content og alt det der. Nej. Men jeg synes bare, det kunne være sjovt. Det kunne være grineren. Det kunne da være sjovt. Jeg gad godt at se mig selv udefra, hvordan jeg spiller den kamp der. Fordi jeg føler for eksempel første halvleg, der har jeg en virkelig god feeling for de lange bolde og så videre. Og så ved jeg ikke anden halvleg, hvordan man så kunne man kigge på den der. Og være sådan lidt, hvor er det går galt? Er det også på midtbanen, der ikke lige går i hullerne? Eller er det forsvar, der panikker? Det er meget nørdet for CF4, men det er fordi, man har en passion for fodbold. Ja, det er nemlig også det. Selvom vi ved, vi kommer nok aldrig til at rykke op. Vi kommer ikke til at, altså det vi gør lige nu, det er nok det præcis samme, vi gør næste år. Ja. Men det er sgu egentlig bare sjovt at nørde lidt mere. Det er jo også lidt, det er jo, hvad man gør det til. Den eneste ting, jeg gerne vil arbejde på for mig selv, det er, okay, der er mange, men hold da kæft. Jeg er perfect. Udover den ene ting, så er der faktisk ikke noget gennem. Basically declarized, nej. Den ene sådan store ting, jeg hader, det er, at jeg føler, når jeg for eksempel har trænet i Kolding og spiller 2-touch eller andet, så kan jeg banke med, som jeg vil, ikke? Når vi kommer til kampsituationer, hvor jeg spiller kamp og gerne vil skyde kampen, der kan jeg ikke keep it calm og sådan keep it cool. Nej, nej. Du ved, jeg snakker om det der med, sådan, jeg har den der Ødegaard-situation, der ikke, hvor jeg sådan laver de der 2 skudfinder rundt om spillere, og så egentlig skal afslutte, men hvor jeg kommer totalt ud af balance, så ender bare med at være sådan, så længe jeg rammer bolden, så er jeg tilfreds. Ja, ja, ja. Og der skal man sådan prøve, så vil jeg hellere keep it calm, så man lige kan skyde den flat eller et eller andet. Har også en i første halvleg, hvor du lægger den af, hvor jeg kommer rundt om manden, og så plukker noget stadion. Ja. Så det, der vil jeg så sige, fra da jeg startede i Birkene, der havde jeg, eller faktisk bare fra start Birkene til sidste sæson, der brænder jeg 1-0. Jeg ved ikke, om man ser det, men på 1-0 scoringen... Du sådan skruer den rundt om, gør du ikke? Jo, men også fordi det, jeg gør, det er, at jeg kigger op. Ja. Jeg kigger, fordi normalt, på, altså jeg har aldrig rigtig været angriber før, så jeg er ikke vant til, at jeg skal til at afslutte. Men jeg får bolden, og jeg har egentlig, okay, jeg er et godt stykke for mål. Jeg kommer ind i feltet, og så kigger op, hvor målmanden står. Ja. Og så kan jeg godt se, okay, der er plads i det hjørne. I stedet for eksempel der, hvor du får den, der tænker du nok, jeg skal faktisk bare ramme den. Det havde jeg også normalt tænkt. Ja. Jeg tænkte, okay, fuck, jeg har 4 forsvarsspillere i ryggen, jeg skal bare skyde. Ja. Altså, og jeg er stadig slet ikke god til det. Fordi for eksempel, da jeg får straffesparket, der kan jeg måske bare cut ind, i stedet for, eller cut forbi ham på den anden side, og rent faktisk få en afslutning ind. Nu var jeg så heldig, han fældede mig. Men sådan nogle ting, det kommer bare, jo mere man spiller. Du har heller ikke spillet mere end 5-6 kamp. Nej. Eller været i den situation mere end... Jeg føler, det her, det var en af sådan, de første kampe, jeg også havde for Birkene, hvor jeg var bedre til at komme lidt mere frem, fordi vi stod så dybt i mod Nyborg. Sådan, stod så langt tilbage, så jeg kom aldrig rigtig sådan, frem i nogen situation, hvor her der fik jeg lige sådan 2 skudchancer. Sådan. Det skal jeg bare mere frem til. Kan også sådan noget kønlig følger. Der er sådan et tidspunkt, så Simon der står ved siden af mig. Sådan, jeg havde lige lavet sådan et eller andet ret godt løb, og vi havde fået et indkast. Og sådan, Simon sådan, tag løbet med. Simon, giv mig lige, giv lige 2 sekunder. Slap nu af. Ja, det er fedt. Det er fedt. Ja, det var det. Og nu ved jeg godt, nu roser jeg Simon, den anden, vi har 2. Den ene Simon for at lave den der aflevering i dybden, så jeg får assisten. Mads, bro. Yeah. Yeah, you know, Kraus. Ja. Jeg kunne godt høre på bænken, at folk var ikke tilfredse til sidst. Fuck, man. Jeg tror også, min far har en eller anden med at se den også. Folk, der ikke ved det. Han har også på et tidspunkt, hvor han bare... Altså, ikke han siger noget grimt, men man kunne godt høre på, at han var sådan lidt... Kom nu lidt. Ja. Altså,
lige det sidste. Det var i hvert fald sådan, det var en kamp, hvor jeg var selvfølgelig sjov nok tilfreds, men jeg har aldrig i mit liv scoret, altså jo, i børnefodbold, men i seriefodbold har jeg aldrig scoret et hat-trick. Nej. Og jeg tror, jeg skulle have haft potentielt, hvis jeg også havde scoret på den, men altså haft chancer for 6 mål. Ja, yeah, og den much. Sidste, brother Simon der, ikke også? Jeg har også bare sagt, fordi han træner, at vi træner samme sted. Yeah. Så jeg har også bare sagt til Jakob, hvis du ser ham, skal du ikke hilse på ham. fordi det er han begyndt på. Vi er 2-1 forsvarsspillere, yeah, oppe på deres bane halvdel. Og han skal bare ligge lige til højre, yes, og så har jeg motorvej. Og jeg er allerede sådan i hovedet, okay, jeg har matchbolden under arm, det hele kører. Ja, hvad laver han? Tager han et træk? Eller? Ja, jeg tror, han prøver at tage et træk. Jeg ved ikke, om det er, fordi han tænker, han lige vil tage det sidste og sætte manden, så du er helt fri. Eller om han bare tænkte, han skulle op og score en bas, fordi... Han havde så også brændt 400% chancer på det her tidspunkt. Ja. Han skylder mig en assist. Ja, det er true. Det gør han. Ja. Jeg tror måske også bare, han var sådan lidt sulten og siger, okay, prøv at høre, det er 4-2, der er et par minutter tilbage. Nu vil jeg have mit mål. Ja. Men han er super cool, dude. Ja. Han er fucking hyggelig. Ja, han er mega hyggelig. Lytter til podcasten, siger han. Ja, han er ny. Jeg tror, han har spillet 3-4 kampe eller sådan, ja, noget. Nå, okay. Han er lige flyttet til fra Hamburg af, og han er jo 10-4 medlem af podcasten. Han er 10-4, så shout out til Simon. Men ja, der var nogle situationer, hvor jeg var sådan lidt, altså jeg var super penge, sådan, kom nu, altså, kig ja, lige op, gør vel lige den rigtige løsning. Det kan man fandme også sige om mange. Ja, sådan til okay, tider. Okay, ja. Men det er jo også klart, at sådan en som Simon i den situation, grund til, at man også bliver lidt mere frustreret på ham, det er fordi man kan se, at han har niveauet, ja, for til han havde, kæft hvor havde han spillet godt. Ja, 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 han spillede virkelig god kamp. Ja. Så det er jo heller ikke fordi man tænker, fuck hvor du shit, det er mere fordi man tænker sådan, du har spillet så godt, altså hvorfor gør du ikke det rigtige her? Ja, så? Ja. Men det var 90 minutter, jeg tror folk var trætte. Ja, ja, det er det. Og jeg var bare lidt, hvis jeg havde fået den og brændt, så havde det også bare været neden. Det havde været meget sjovt. Så, ja, ja. Ej, men han spiller også fucking fantastisk. Altså, det, kæft, han er vigtig for jer. De spiller jo i dag. Det er rigtigt. Men er det der Schumanns, de tilmeldt? Nej, det er i rækken. Det er fordi, det var forrige weekend, hvor den blev udskudt eller sådan noget. Og det hele vores hold var til suspektkontakt i Parken. Ja, det er rigtigt. Sygt nok. Ja, Parken, den er skyldig mange gange afbud, fordi mig og Matt, vi kan heller ikke i dag. Nej. Det er fucking irriterende, fordi jeg hader at misse kampe. Det var i så kort tid, så jeg vil så gerne... Sagde du ikke, Matt, at du ikke vil misse en eneste kamp resten af sæsonen? Oh. Det er jo ikke min skyld, han tvinger mig i Parken. Hvad kan jeg gøre? Du kunne bare have sagt nej. Nej. Nah. Nu skylder jeg jo bare en kasse øl, eller hvad kalder det? Ja, det er selvfølgelig. Holdet den ikke længere. God damn. That's the game. Okay, fair. Yeah. Skal vi være sikre på, at I ikke glemte det? Så er det. Ja. Ej, jeg tror egentlig, min fod er meget godt tilfreds med det. Ja, okay, jeg gider ikke gå over det fisk der. Så er sådan, en kamp om ugen, det er fint. Men spiser det 2 dage. Ja, det er det. Altså sådan benet, det tror jeg sådan set, vi er good nok. Ja. Men min fod har det så fucking dårligt. Stakker. Så vi er klar til weekenden, hvor det er meget, meget tidlig lørdagskamp. Ja. Det er klokken 10 ude i Munkebo. Ja. Som også bare har kørt alle deres modstandere rundt, tror jeg. Nice. Det er dejligt. Og dem, de skal møde i dag, er også ret gode, ikke? Jo, jeg tror også, de har vundet deres kamp. Super. Fantastisk. Ja. God uge for virkende. Så det kan blive en hård uge for virkende. Men er det vores uge recappet? Det må jeg gøre, ja. For så har jeg faktisk en mulig løsning potentielt i fremtiden for virkende. Jeg tror det ikke, for jeg solgte den også ret dårligt. Til at starte med, solgte den virkelig godt. Men det er fordi, at en af mine venner flytter til Odense. Og han er fucking vanvittig til fodbold. Okay. Så jeg var sådan, da jeg solgte ham sådan ideen omkring, nu ser jeg fuldstændig vanvittig. Jeg ved ikke, hvor højt niveau han er. Men han er i hvert fald dygtig, han er hurtig. Ja. Men jeg solgte sådan ideen om, hvis du mangler C4, jeg sagde sådan, hvis du mangler noget til at flytte, når du skal flytte ind, eller i Odense, så skal han hjælpe med hånd, sig til selskab, sig til et C4 hold, sig til. Ja. Og så var han var rent faktisk på C4, og så sådan, okay, jeg troede jeg sådan overhovedet ikke, fordi et, niveauet burde være højere, men to også, i forhold til sådan, han slår mig som typen, der nok gerne vil hænge ud med nogle af de lidt yngre og drikke, og vores, vi har et ret ældre hold, ældrebaseret hold, som er startet op omkring en FIFA-klub, så det lyder også meget nørdet. Ja, det kan det. Men det er Tobias Møller. What? Som er flyttet til Odense. What? Ja. Okay, sammen med damen, Camilla. Nej, også. Og, okay. Han har allerede inviteret sig selv ind på podcasten, og han har allerede sagt, at vi skal ud til OB og så videre. Så det er ked af at høre. Ja, jeg var sådan, brother, har du set den? Nej, jeg tror du var en eller anden fra Greno, du kendte. Som nej, jeg tænkte også. Nej, det var Red Kickify eller sådan noget. Dog ikke. Nej, Tobi og Camilla, de er simpelthen flyttet til Odense. Okay, shit. Det synes jeg er fucking fedt. Ja, men hvor bor alle de andre henne? Hvem de andre? Altså gutterne, jeg tror alt holder til i København. Yeah. Okay, men det var bare sådan, om der var sådan en bestemt grundlag til, at man flyttede til. Mit bud er, at Camilla er fra Kerteminde. Okay, ja, så giver det mening. For, det mener jeg, fordi det var sjovt, i coronatiden, hvor de lærte hinanden at kende, så Tobi og Krøs, de var hjemme med mig, og så, nej, det var ikke engang der, det var, vi havde været hjemme ved Krøs,
Mm. Og så tror du Mike, Craig, Oscar og Toby. Vi skulle hjem, og så, så skulle vi sætte Toby af i ja, et eller andet sted på Fyn. Fordi han skulle, tror han skulle møde hans kærestes forældre første gang. Mm. Og det var så faktisk Camilla. Og jeg mener, det var i Kærteminde. Okay. Så det var i hvert fald et sted på Fyn. Ja. Så det er gået fra det derfor, nu var det hele... Så det er tæt på. Ja, det er præcis. Ja. Så det var lidt, det er i hvert fald mit bud. Ja. Ja. Så det er også lidt wild, fordi han er sådan virkelig Brøndby og Sjælland. Altså, ja, han er jyderacist. Ja. Altså fuldstændig. Sådan, jyde, det er bare en stor mark. så den type. Så, ja. Så der er lidt spændt på, om altså, han er i hvert fald pynt på holdet. Men om han så skifter der til, det ved jeg sådan set ikke. Det kunne være sjovt. Det kunne være, det kunne være shit, random. Det kunne være sygt random. Men han vil nok ryge op på første hold, hvis det endelig var. Han er sådan, hvad jeg husker ham som, ret god. Ja, fair. Så, men ja, det synes jeg i hvert fald fortjener et lille shout. Hvor har du set ham spille han? Jeg tror både, han har lavet videoer om fodbold og sådan noget. Jeg tror også, han nævnte, at han rigtig i hans yngre dage, sådan, gerne vil have gået professionel. Okay. Ah, var, og så kom knæet. Det ved jeg faktisk ikke, men han spiller i hvert fald i Brøndby. Jeg tror ikke, der er noget knæ, sådan han stadig spiller. Men jeg tror i hvert fald, han er... Så er det bare shit? Jeg tror han er, i hvert fald, han er serie 2. Ja. Okay. Serie 1. Hvis jeg skulle gætte, det ved jeg ikke. På en god dag, så er jeg også Danmark. Så er du rigtig god. Hey. Nej, rolig nu, Matt. Ja, det var lidt random. Jeg så det bare sådan på hans story. Sådan, vi flytter langt væk fra København eller sådan noget. Nå, hvor fanden er det han? Så var det Odense. Okay. Sygt nok. Ja. Så, who knows? Jeg tænker i hvert fald, at det kunne være en sjov gæst at få på podcasten. Fordi han er sådan... Ikke fordi jeg skal trash-talk gutterne, men han er sådan nem i forhold til fodbold. Det forstår han, og han er sådan meget nede på jorden. Ja. Jeg har aldrig rigtig kunne slå Toby på den måde, sådan arrogant type eller et eller andet. Det kan han man godt... grim og klam og... Okay, han er en Liverpool-fan, så han kan komme med lidt der. Han slår mig også som sådan en af de... Jeg tror, vi har sagt det før på podcasten, men han slår mig som sådan meget... ikke fordi, at det skyldes, som om han er sådan en lille dreng, men sådan meget uskyldig. Ja. Sådan, han virker egentlig bare meget cool. Ja. Ja. Og så er han også meget sjov. Så det... Jeg synes, I minder lidt om hinanden. Det er ikke så godt. Hvem? Der er Toby. Der er sådan... Der er lidt nogle... Jeg tror, der nogle gange jeg foregår lidt mærkelige ting op i hovedet på jer. Det kan sgu være. Det kan være, vi matcher. Det kan være, det er ham og mig, der skal være kærester. Hvem ved? Hey. Det kan faktisk... Nu fik jeg den der op i hovedet, og vi sidder og hygge-nykker. Hygge-nykker lidt, ja. I kunne blive kærester. Okay, det gør jeg ikke. Men det kan tage tiden slags. Ja. Ja. Nå. Vi skal videre. Ikke til Top Gun, men til noget top-sjovt. Vi har jo et indslag mere, hvis det er noget, folk har interesse i. Hvor langt men er vi i podcasten? Vi er 2:10 inde. Fedt. Los Podcasters, og vi har faktisk rimelig meget fodbold. Jeg vil sige, vi går stykke ind. Så jeg ved ikke, om vi vil gemme vores konspirationsteorier, eller om vi vil tage dem. Fordi vi har meget fodbold. Kan vi ikke, hvis vi bruger 20 minutter på konspirationsteorier, og så bruger sådan en time på fodbold, er det ikke sådan fint, eller hvad? Eller hvad? Jeg tror, en time på fodbold er for lidt. Men jeg tror også lige, der er kommet landsholdsudtalelse. Det er bange og der er sket en del den her uge, og der har været alle Premier League. Vi skal predict Premier League, vi skal predict Champions League. Jamen. Jeg ved, at vi kan godt tage konspirationsteori. Der er bare ikke nogen, der siger, at det skal tage en halv time i hvert fald. Nej, det var derfor, jeg sagde sådan 20 minutter kvarter, eller sådan bare lige, hvor vi sådan hurtigt tog dem igennem. Ja. Lad os prøve. Okay. Nå, vi har selvfølgelig spurgt ind på vores Instagram, relevant podcast Insta. Smid et follow, hvis der er. På forskellige konspirationsteorier. Inden det dog, der har vi lige været inde på vores lækre medlemsgruppe, hvor jeg har lavet en chatgruppe, der bare er udelukkende hed konspirationsteorier. Come on! Som er gården? Hvad? Nej. Hvor fanden er den? Nå, den er der! Oh shit. jeg gik helt i panik. Ja, nej, fuck. Nå. Og nogle af dem har jeg læst op, nogle af dem har jeg ikke. Så jeg tænker bare, at vi tager dem først. Bare det, sådan, det bliver sådan en speed round, tænker jeg. Okay, right? okay. Gør med dem, gør med dem. Og hvis der er noget, vi føler, vi skal gå ind deep for, så gør vi bare det. Yep. Yeah. Okay, den første, som har fået 500 emoji, er, at Matt er afhængig af betting. Er du det? Ja. Yeah. Men det er ikke et problem, fordi du har et budget. Er det sådan, du ser det? Nogle gange har jeg budget. Okay. Så du har et problem. Jeg vil sige, førhen har jeg haft en måned eller to, hvor vi måske lige tog det ud på et andet niveau, end hvor det måske skulle have været, og så var det lige et wake-up call til at sige sådan, uff. Så det er ikke sådan, at jeg har været ude i en båd, der hedder, nu satser jeg alt for at se, om jeg kan vende alt det her tilbage. Okay. Det har været mere sådan, jeg kan godt se, okay, det har været for meget der, nu skruer vi lige lidt noget. Ja. Okay. Men det er sådan en, noget, jeg bruger penge på, men det er også på en måde noget, jeg synes, der er sjovt, så derfor så har jeg det egentlig fint nok med at tage en chance. Ikke? Makes altså sådan, sense, makes sense. Så for at bruge penge på en biograftur. Så bruger jeg penge på Big Red Bull. Ja. Jeg har lige lagt mærke til sådan inde i vores Discord. Brother, folks profilbilleder er wild. Der er en, der har EDP. Han er literally sådan en child molester. Ja. Nå, den næste.
Den har fået 5 iskold emojis, og der skriver... jeg ved ikke, hvem sin navn, så nu lader jeg bare være. Den er nok slettet på det tidspunkt i livet. Altså kanalen. Åh, oh, ja. At JK er meget gavmild og hjælpsom, men han ikke føler, han får det samme igen. For eksempel, han har nok grund til, at Mac kan leve af YouTube, og ikke kan lave en podcast. Jeg har grund til, at vi kan lave en podcast. Ja. Fordi jeg investerede de penge, jeg gjorde i den gang. For ellers var det ikke sket. Ja. Men jeg ved ikke, hvad jeg har grund til med din YouTube-kanal at gøre. I forhold til, at du kan leve af den. Bevares, altså, jeg skaber en algoritme, men om vi kender hinanden eller ej, vil du kunne have været den algoritme. Jamen, altså, jeg tror, min egen YouTube-kanal føler jeg i hvert fald personligt selv, har jeg bygget op udelukkende grund af mig selv. Det har ikke været sådan, at vi har lavet 100 kollaps, men jeg vil sige, grund til, at jeg så kan leve af det, er jo også blandt andet grundet podcasten, jeg fik den. Yeah. Jeg føler, at du var den, der ligesom tog hånd først i det og sagde, Matt, vil du med, hvor du så fik crowds overtalt, right? Ja, yeah. True. Ikke? Sådan. Så på den måde føler jeg, at du er grunden til det, men jeg føler ikke, du er grunden til, at min egen kan. Nej, hvis det giver mening. Overhovedet ikke. Nej, men gavmild og hjælpsom, men ikke for det samme igen. Jeg ved ikke, hvad han mener med det samme igen. Fordi, du kan jo ikke sørge for, at jeg kan leve YouTube, når jeg allerede selv har sørget for det. Jamen, jeg tror, for mig til tider har jeg haft det med, det føler jeg altså også, jeg har været god til at sige, det der med, at du er meget hjælpsom sådan, økonomisk med at være sådan, så tager jeg det først, eller sådan ligger ud for det i hvert fald, eller et eller andet fisk der. Mm. Og nogle ting har du faktisk også givet, vi har været i byen, hvor du har givet bror, for eksempel, ikke? Mm. Altså sådan, hvor... Der har jeg været sådan lidt sådan, der har haft svært ved at kunne give igen på den økonomiske front. Så jeg tror, jeg ved ikke, om det er på det punkt, han mener det. Det kan være. Men hvor... og der kan jeg sige, bevares, der føler jeg ikke at få det samme igen økonomisk, men det er også fordi, der har jeg ingen forventning om. Mm. Nej, okay. Jeg vil ikke have, at folk skal give ting til en, der ikke har behov for det, hvis det ikke er meningen. Fordi for eksempel en bor i byen, hvis folk ikke har kunne give det, så skal de give det. Fordi det kan de lidt shit ikke, men jeg føler, at det har gjort aftenen bedre. Ja. Så har jeg givet det. Ja. Makes sense. Jamen altså, jeg vil ønske, at jeg også stod i den situation, men jeg prøver også nogenlunde at kunne betale tilbage på andre punkter. Hvilket jeg også føler, man kan. Ja, snilt. Uden det skal være økonomisk. Ja. Men du er en meget gavmild her, JK. Ja, jeg prøver. Udover, når du ikke gider være med i TV og Eurolet, men det er jo en hel anden snak. Ja. Godt så. Nå, vi springer videre til den næste Matt and First Man i verden. Fuldstændig korrekt. Vi springer videre til den næste. At JK har en gis, men vi må ikke få det at vide. Jeg har faktisk en gis. Come on. Og jeg har... Den er grenet fire... i katten. Fuck, du er nederen, du tager den. Hvad er det, du vil sige? Det er fordi, jeg har i min lejlighed, der har jeg 5 billeder af vores gamle kat, der hedder Gisse. Oh, shit. Og det er stadig G-I-Z-Z-E. Ja. Man tager min joke og... Oh, sorry. Ja, nogle gange skal jeg bare have min fucking kat. Nej, men det er lidt ærgerligt nu, fordi min mor har fået en ny kat, der hedder Sassy. Oh. Så hvis han har skrevet, at jeg havde en sass, så... Du har lidt sass. Det ved jeg, om jeg har. Men ja, okay. jeg har en god del gisser derhjemme. Ja, masser af gisser. Jeg har lige skimt de andre igennem. Jeg ved ikke, om de er sådan worth at sådan tage op. Okay. Jeg kan godt sige morgen, men jeg føler bare sådan, så spilder vi lidt på tiden. Jeg vil sige... Giver det ikke mening? Jo, hvad jeg lige kan se her, så i resten derinde, så er ikke rigtig det store nej. Nej, men nu har vi i hvert fald lige været derinde. Det kommer vi til at gøre fremad. Nej, nummer. Jeg læste lige starten på Kajs og slutningen overhovedet ikke. Går der meget ud. Men hey, shout-out til Discorden. Shout-out til Discorden. Hvis I kunne tænke jer at være med i noget af det her medlemskab, link ned i bunden. Come on. Så har jeg sagt, at vi alle tre skulle random finde, eller random, men vælge 5 af de konspirationsteorier, der har været på Instagram. Så det kan være, hvis vi har den samme på tidspunkt, så siger man selvfølgelig bare det højt. Ja. Jeg har kørt lidt i mixen. Bare du er i fucking ass til det der. Der var 500 konspirationsteorier. 490 af dem var lort. Så, what the fuck? Du læste dem selv? Jeg kan ikke, det er jo ikke fordi I har prøvet at lave en god en. I har prøvet at lave noget dumb as fuck, og det har I haft succes med. men altså, what the fuck, man, der er nogle syge, og det er ofte meget med dick, mom, racist, nazist. Det er faktisk meget 5% af det. Ja. Det er sure. Men jeg har sagt, vi skulle i hvert fald lige prøve. Jeg har prøvet sådan lidt at køre mixen med noget med mig selv, og sådan noget med noget af Kraus og noget af dig. Så jeg ved ikke, hvem vil starte ud med at vælge... Jeg har en ekstra tilføjelse her. Den ligger ved siden af den, jeg har, som jeg har taget ned, right? Den er faktisk meget god. Jeg har aldrig tænkt over det. Der findes ikke kvindelige taxakører. Det har jeg lovet. Oh, wow. Sygt nok. Jeg har ikke noget med os at gøre, men den støder det bare. Det er faktisk crazy. Han har en point. Oh well. Skal jeg starte nu, jeg er i gang? Ja, du starter. Hvis Matt og Jokko ikke kender Kraus for YouTube, vil han ikke være type som dem? Jeg ved ikke. Vi kan omformulere den til, hvad vi tror, han mener. Ja. Hvad tror han mener? Jeg tror, han mener...
Hvis Matt og JK ikke kendte Kraus fra YouTube, vil han ikke være type som dem. Jeg tror, det han mener, det er, at han mener, at du er et andet sted i livet, eller et andet menneske i forhold til, hvad vi det, er. Det er en konspirationsteori, jeg selv har. Ja. Det er, hvis jeg ikke havde spurgt dig en podcast for 4 år siden, så havde du ikke været på YouTube. Mm. Så tror jeg, du er forsvundet. Ja, det kan jo... Det kan du ikke svare på. Hverken Men det har jeg tænkt. Men jeg har selv haft tanken, Jeg har været sådan lidt sådan, hvor længe har jeg holdt i det, hvis der ikke gør den her faste ugenlige ting? Præcis. Ja. Som jo basically er den eneste faste ting, jeg har med YouTube. Men jeg føler også sådan, det skal heller ikke nødvendigvis være negativt jo. Sådan, jeg føler også sådan noget som Sidemen. Havde de set så meget, som de havde nu, hvis de lavede Sidemen? Altså sådan, ikke. Så det er jo netop det. Ja, præcis. Men ja, det er sjovt det der med sådan, hvis vi havde lavet YouTube, man så, eller om der var nogen, der var stoppet, eller et eller andet, eller I kan starte podcast op, om så bare blevet ved med at disappear fra os. Det er jo det. Det er man jo ikke. Nej, det er. Men også fordi, vi har jo kendt mange, men en håndfuld, som vi også tidligere har haft meget at gøre med, igennem YouTube, som efterhånden er faldet fra nogen hister her. Mørns, han gider bare ikke. Mørns, han bliver sgu ved med. Han bliver bare. Ja. Det er fucking crazy. Ja, vi har brugt sådan nogle signaler, men han gør det. Mørns, fuck nu af. Ja. End at vores til. Jeg føler, jeg havde en god en her, men nu kommer jeg til at skrive. Jeg kan tage en imens, så du lige forbereder. Skal jeg gøre det? Jeg gør det. Jeg har taget den op, fordi så tænker jeg sådan, det var lige en god opdatering jeg får. Men der er en, der skriver, at Matt har taget kviklån om måneden, siden han stoppede FIFA-kanalen midlertid. Det var bare lige... Jeg kan bare lige sådan bekræfte, at... nej, det har jeg faktisk ikke. Men jeg kan fortælle, at opsparing er kun gået en vej, og I kan selv gætte jer til, hvad det er. Så det er fint nok at hver gang. Har du en opsparing? Ja. Okay. Sygt nok. Det er det mest ansvarligt, nogen har sagt det der. Ikke en, jeg nødvendigvis sådan, er sådan super stolt af. Og okay, der står en 50'er på. Ja, der skal i hvert fald lige bruges til nogle tænder, men we move. Sådan. Ja, det værste ved mig, jeg kan ikke finde noget at lave opsparinger, fordi jeg er typen, der en måned siger, okay, nu sætter jeg 500 side på en opsparing. Så når måneden er slut, så indser jeg, at jeg har brug for de 500 kroner, så jeg tager dem ud. Ja, det er netop det, fordi det kommer an på, hvor bogstaveligt vi mener, hvad opsparing er. Fordi hvis man er meget seriøs med en opsparing, så er man jo sådan, du putter penge derovre, så må du ikke røre dem igen. Yeah. Jeg har det sådan, jeg har en opsparing her, hvor hvis der er noget sådan, så vil jeg købe en ny bærbar der, for eksempel, eller et eller andet whatever, så tager jeg jo 10.000 væk fra opsparingen der. Ja, det er jo så fair nok. Så bruger jeg det, men sådan, ja, jeg prøver at tage mine penge til siden. Ja, fucking useriøst faktisk. Men nej, jeg har faktisk ikke taget kviklån, men jeg kan fortælle, at vi var nok ude på et punkt, hvor ja, der skulle tages en beslutning, om man skulle fortsætte eller begynde at gå i gang med noget andet. Ja. Det hvilket også giver fint nok mening, efter 5 måneder, hvor man laver det. Ja. Det giver mening. Nu kukker han. Nu kukker jeg. Okay, jeg har en. Der står en her. I magter egentlig ikke podcasten mere, og laver den bare fordi I går så en skal. Glæden er væk, tror jeg, der skal stå. Der mangler lige det sidste bogstav. Ja, jeg så den godt. Åh, jeg så den ikke. Jeg havde nok også taget den op, hvis det var måske. Den er ret deep. Også fordi. Og den er også sad. Den er. Well. Jeg vil lige sige. Det passer. Jeg actually, nu. Det er derfor, jeg i dag annoncerer, at jeg stopper. Nej. Come on, Tobias Møller. Come on, let's go. Jeg bliver her, fuck jer. Yeah. Alene på grund af det der. Nødt til. Men. Hvad? Nej, altså. Hvad mener du altså? Nej, der er ikke nogen forklaring ud af det. Ja. Okay, ja, men jeg vil sige, at det ærligt svaret til det her, det er, jeg tror ikke nødvendigvis det er så meget med, at glæden er væk. Jeg føler bare, det er blevet sådan lidt, altså vi er nået et punkt, hvor vi rammer det lidt det samme. Ja. Det er sådan lidt, man ikke, jeg vil ikke, fordi gået død i det er negativt lavet. Jeg vil bare sige, vi lige pt. Bare sådan et cruise control, du ved. Det er sådan lidt, man møder op, og man gør sine ting, og jeg sidder med oprigtigt med følelsen, både inden, at jeg glæder mig til det, og efter, at det var fedt. Ja. Man hygger sig med det. Ja. Men jeg har ikke den der hype, vi for eksempel havde, for lad os sige, da vi rykkede ind i studiet, eller da vi havde den der periode, hvor der var det der med svenskerne og sådan noget, for eksempel. Oh, ja, altså, okay. Vi har jo haft nogle perioder, hvor det har været højere, men tror jeg også bare naturligt. Jeg føler, jeg skulle også til at sige, fordi jeg har sådan en fin nok argument til det der med, at det er meget naturligt. Og så en anden ting, altså folk skal huske på, at sådan, det er jo... Okay, jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid jeg har været med nu. Halvanden års tid siden jeg kom ind. Og jeg føler også, at der var det... Der kigger jeg tilbage og tænker sådan, fuck, der skete jo det ene og det andet for hver podcast. Der skete noget nyt. Mm. Det er jo klart. Altså sådan, det er jo klart, når der kommer et helt nyt menneske ind, som har så mange baghistorier, og så videre, og så videre. Ja. Mm. Så man kan godt kigge tilbage og være sådan, fandme federe dengang, Matt, han bare kom hver uge med en byturhistorie, og så kysset rundt med piger. Men vi alle udvikler os jo, og vi alle bliver jo også ældre, og rykker os lige så stille og roligt, og
her i sidste uge, der blev jeg reminded om, at det er over 100 episoder siden, jeg havde været med. Jamen. Jeg tror, jeg selv har været med endnu. Hvad kan det passe? Sådan 50-60 episoder måske. Ej, fast nu? I hvert fald mindst, ja. Så historierne bliver jo mindre og mindre, og derfor bliver det også mere og mere hverdag, ja. Tror jeg, på podcasten. Selvfølgelig gør det. Ja. Men det ændrer ikke på, at jeg stadig føler, at jeg ser frem til at skulle tage til Odense og optage en podcast med jer, og vi snakker, og vi viber, og det er sådan, det er også bare det, jeg føler, ting er med den her podcast, ja. Det er, at det skal forblive sådan. Ja. Det skal være hyggeligt. Ja. Det skal være tre gutter, der bare snakker sammen om livet, og det er altid det der, man skal gerne kunne se frem til det, og man skal gerne forlade med sådan en fed følelse. Ja. Det er faktisk meget sjovt, at det synes jeg nemt, man kan perspektivere til træning. Der er et begreb, jeg har lært at kende, der hedder progressiv overload, som konstant er, at du skal bygge på hele tiden. Mm. Og når, så hvis jeg for eksempel, jeg vil gerne bænkpres 100 kilo, ja. Og så gør jeg det, 8 gange, og så næste uge, så burde jeg jo gerne kunne gøre det 10 gange. Og så burde jeg kunne gøre det 12 gange. Ja. Og når jeg så har gjort det, så skal jeg nok op på 110. Og så skal jeg kunne tage 6 og så videre. Og hvis jeg så ugen efter, jeg har kørt 108 gange, så kan jeg tage 108 igen. Og ugen efter stadig kun kan tage 108 gange. Så står det egentlig bare stille. Ja. Men det er stadig, jeg har stadig trænet, det er stadig fint. Og du skal ikke lade dig tænke, fuck, jeg rykkede mig ikke. Mm. Det er sådan, det, okay, men du har stadig taget 108 gange. Ja, ja. Vi har stadig lavet en podcast, der har været lige så sjov, lige så hyggeligt. Det kan godt være, det har været det samme resultater nærmest som sidste uge. Mm. Men vi har gjort det. Vi gør det hver uge. Vi gør det igen næste uge. Så kan godt være, at der ikke er en af os, der lige var ved at blive kørt ned på en cykel, eller har haft en trekant med to dværge i Sverige. Det er stadig en god uge. Sweet. Så derfor så gør vi det stadig ugen efter. Ja. Selvom det er det samme. Jeg føler også, alle sådan sjove øjeblikke, der er sket på podcasten, er kommet naturligt. Ja. Og derfor så gider vi heller ikke endnu et eller andet sted, hvor vi skal prøve at force noget, der skal ske sådan. Mm. Bare køre videre på, hvad vi egentlig gør. Det er heller ikke, fordi vi sådan tænkte, okay, fuck, vi skal have et indslag, fordi vores podcast er fucking lort. Nej, det er det. Var bare sådan, jeg havde egentlig lidt tid efter til en Chelsea-kamp, eller under Chelsea-kampen. Det burde vi nok gøre, et eller andet. Fordi jeg havde hørt en anden podcast, hvor de lavede et eller andet sikkert. Ja, og så er det også bare sådan, for et halvandet år siden, hvor igen, det er sammenlignet altid, fordi jeg føler sådan, det var peak, det der med alle de fucking lorte historier, der kom frem, og vi har rettet TikTok, så er det på muligvis, der er ikke altså sådan. Det er okay at kigge tilbage på det og bare tænke, det er en fucking god tid, men det betyder ikke, at den her tid, den også kan være fucking god, fordi jeg føler, kontra til den tid, så kan man sige, okay, vi sad i din stue, og det er da også fint nok, men sådan, så glemmer folk bare også de dårlige ting, føler jeg, sådan at vi havde også en fucking pivlet, som kørte, og nu, der, har vi måske ikke lige så mange sjove historier, vi lige kan tage op af hatten fra fortid, fordi vi har fortalt de fleste, men til gengæld så har vi fået et medlemskab, hvor vi kan give fodboldtrøjer ud ugenligt nu, og meget tættere connection med mange af vores serier sådan. Så. Ja, faktisk der var en der skrev, at vi nok snart burde få en gæst med, for det begynder at blive meget det samme. Og vi læser det jo instant som et diss på en eller anden måde. Fordi som om han skrev det sådan meget det samme. Det er ikke godt. Men der er lidt sådan, behøves det være dårligt, at det er meget det samme? Ja, ikke det, nødvendigvis. Det er nok som man tager, men mindre det var lort, ikke så fortsætter man med lort. Ja, det også at vi før i tiden har snakket om, at vi potentielt, man kunne potentielt lave det her de næste 10, 15, 20 år, whatever, ikke? Så det også. Så kan man ikke rykke dig hele tiden. Nej, præcis, så prøver man ikke fra uge til uge at blive ved med at komme med noget nyt, ikke? Altså, ellers så bliver det tough. Men det er langt i hvert fald, ja, det gør det. Det er fint nok lige at få taget op der, så man lige at folk ved, at vi ser frem til det, præcis. Og det er fucking fedt at lave. Og vi er mega taknemmelige for alle, der ser med. Ja, og det er sgu en fornøjelse med folk. Og sige, at de lytter podcast og så videre. Ja. Super cool. Skal jeg tage en op? Det kan du gøre. Igen, det er faktisk mig selv. Jeg er totalt selvvis lige nu. Men det er bare lige for at clarify noget, fordi åbenbart så er der startet falske rygter lige pludselig. Jeg fik at vide, at Jake havde gjort det, men det var falske rygter. Men han skriver, Kevin er død, Mads siger det bare ikke. I hører ikke så meget fra Kevin, det er fair nok. Men brother, jeg kan ikke, hvad skal jeg fortælle mere om et fucking hamster? Dude, den løber i sit fucking bur, og jeg tager den op, hister her, er på den, og tager et billede af den, og så ned igen. Ja. Kaster den ned igen. Den lever, den har det godt, den får mad, den får vand. Super. Nice. Okay. Kevin har det godt. Det er godt. Jeg kører lidt i forhold til det, vi havde før. Perspektivet en lille smule der, men konspirationsteori, der lyder som følgende. Jeg synes, Matt og Cross er for useriøse værter, og vil hellere have nogle seriøse værter. Nah, fuck that. Det er det, jeg altid har sagt, det der med i forhold til podcast. Jeg vil ikke kunne magt, hvis det blev seriøst. Jeg kan godt lide, når vi snakker fodbold, at vi kan komme med vores rigtige holdninger, og vi ikke skal sige noget for visninger, eller whatever, at det kommer fra hjertet af. Det synes jeg er fedt. Men jeg vil ikke kunne. Det er ikke en podcast for mig, hvis det bliver for seriøst. Så vil jeg ikke kunne klare det. Nej. Jeg føler også, det er vigtigt. Jeg tog den også op, men det var hovedsageligt, fordi ikke at du har sagt noget forkert, men du netop nævnte noget med det sådan på begges video, hvor du sagde det der med sådan i forhold til, hvilken
at man skal være på samme bølgelængde ja. Med ambitioner for det podcasten. Det er i hvert fald det, jeg har lært, ja. Og så undrede jeg mig bare over, nu når der var en, der spurgte det, så tænkte jeg sådan, hvad synes du egentlig om det, eller ja. Hvor er du henne på det punkt? Men, ja. Ja, men det ja, altså jeg i forhold til, det vi leverer, er jeg tilfreds med, men ligesom ja, jeg, det, jeg sagde på begges video, var, at det, jeg føler, jeg får mest ud af, det er at give den procent, som folk giver mig. Ja. Så for eksempel Neller, der kan give sig 400% på min kanal, så giver jeg Neller 400%. Ja. Men det er også svært, hvis for eksempel podcast, et, well, hvor tit kan man lave en podcast, men jeg afhænger også af andre, der trods alt har et normalt liv, med et normalt arbejde ved siden af, også med din far, og har din egen kanal, og Kraus, der har skole, så ja. Der er det umuligt for jer, at kunne give mere, end I giver. Mm. Så derfor vil det også være dumt for mig, hvis jeg gik ud, vi skal lave 4 podcasts om ugen. Fordi ja, ja. Så vil det ikke balancere, og så vil jeg sikkert tænke, åh, fuck, de gider de ikke, det skal da fucking nederen, og så gider jeg bare ikke længere. Ja. Så det, find den rigtige balance, så er det fint. Ja. Og der er det jo fint nok med en podcast, for du ved, den er der en gang om ugen. Ja. Du kan ikke rigtig give mere eller mindre. Det er altså rigtig. Mindre man møder op, og man ikke gider være der. Ja. Fordi så vil jeg ikke være der. Jamen det er jeg jo egentlig glad for at høre. Fordi det havde været lidt nedtur, hvis du havde sagt, fuck, jeg gad egentlig godt have nye værter. Get him out. Det er sgu egentlig meget lækkert. Nej, men jeg tror også sådan, jeg gider heller ikke at sige længere, at jeg har nogle visse ambitioner, jeg godt gad med podcast, men ikke kan. Så jeg har mere lyst til at sige sådan, jeg har da også nogle drømme med podcast, jeg godt gad at opnå, men som jeg ikke ser realistisk lige nu. Og så må man gøre sin ting, og også gøre sin ting ved siden af, for at det måske kan blive en realitet en dag. Så bare folk lever også bare lidt sådan, folk er travlt. Ligesom det der TikTok-univers. Jeg har 5 sekunder, så skal det være overstået, så skal jeg videre. Ja. Og så en podcast, sådan, den kommer en gang om ugen, så det er lang tid at vente, så hvis der ikke sker noget fra den her uge til den næste uge, så er den hele uge, der er gået. Ja. Så sådan, vi har ikke travlt med at skulle have en gæst ind. Johnny, han skal nok komme på et eller andet tidspunkt, hvis han har et show i Odense om et år, så han har med et år. Ja. For vi laver podcasten igen om 10 alligevel. Men jeg tror bare, ja, igen, ligesom det der med glæden før, sådan, at folk skal bare huske på, at sådan, det er også noget, jeg er godt med på det seriøse produkt i forhold til sådan, visninger og så videre. Vi tager det også sådan, altså, seriøst til en vis grad i forhold til at selvfølgelig også underholde, men vi hygger os med det. Ja. Og det synes jeg, det er det vigtigste at kunne for at lave den her podcast på 3-4 timer. Ja, fordi lad os nu være ærlig, vi kunne nok godt hive gæster ind, men altså, der er også bare nogen, vi ikke har et behov for. Ja. Som sagt, vi har det der behov for at kunne vibe. Ja. Det er faktisk kodeordet, at vibe med gæsten. Jeg er nu lidt ligeglad, om en eller anden har altså samtlige Marks gæster, pretty much. Det er sådan, de har levet et spændende liv og oplevet noget sindssygt, der har en historie at fortælle. Mm. Men det er, altså pimp, det tror jeg sgu kunne være meget fedt. Jeg tror, han er hyggelig fedt, og det vil jeg godt kunne vibe med. Ja. Men ellers, sådan, så jeg er egentlig interesseret i at høre, hvad de har at sige, men ikke interesseret nok i, at det skal være på min platform, hvor jeg skal sidde og vibe med dem. Ja, helt enig. Altså sådan, det er fedt nok produkt, som Mark for eksempel leverer, men det er hans, ja, det er hans ting. Det er ikke det er vores ting. Vores ting, det er bare vibe og hygge og have det fedt. Ja. Som Mark sikkert også har, by the way, med sin Minecraft. Han graver. Jeg synes, det er meget sjovt i hvert fald. Ja. Jeg lige om. Enig. Okay. Ja. Hvad har vi? Jeg har en hurtig en. Jeg har godt trænet, fordi han er usikker på sig selv. Der er, well, kinda ja, eller jo. Men det er ikke, for det er ikke hovedgrunden. Jeg er jo bare ikke tilfreds. Ja. Men det er ikke hovedgrunden, eller bare hovedgrunden, i forhold til den. Så det var meget sådan hurtigt at få den overstået. Ja, ja. Og så, Jørgen siger, at han aldrig har lavet noget i ugen, har altid haft en banger uge. Det passer ikke. Mit liv er virkelig bare kedeligt. Det bare inden folk tror, jeg har en fest hver dag. Det er meget det, I ser. Der er en podcast, og så er der en YouTube-video, og så er der noget fodbold. Der sker ikke rigtig andet. Og der er træning. Stream. Ja, jeg har også en her, Crosscheck fodbold, og så i godsøjen, nej, jeg så bare highlights. Den har jeg også. Det er bare sådan, hvor meget fodbold du egentlig ser. Den har jeg også overvejet at tage op, mest fordi. De sidste par uger har det været sådan lidt sådan, der synes jeg netop, for eksempel sidste uge, sådan, der var en eller anden, der var skrev i kommentaren, det der med, at sådan, hvordan kan han snakke om Chelsea og kritisere Chelsea, når manden kun har set highlights? Ja, altså, nu er det jo sådan, at vi har spillet andre kampe i sæsonen end den ene, hvor jeg kun så highlights, så det vil jeg mene er god grund til at kunne kritisere dem. Men det er faktisk en god konspirationsring, fordi den er faktisk low-key lidt true. Jeg tror ikke, jeg ser i nærheden af så meget fodbold, som I to for eksempel gør. Ja. Og det er fordi, low-key, synes jeg faktisk, at det er kedeligt. Okay. Jeg kan ikke. Fed podcast, vi har. Vi snakker fodbold hver uge. Men mere i den forstand, at jeg tror ikke rigtigt, jeg kan. Jeg tror ikke, jeg er i samme grad, som I to sikkert kan. Sæt jer ned, bare sige, nu ser jeg den her kamp. Hvis jeg skal se en fodboldkamp, så har jeg brug for at lave noget andet imens. Okay. Så hvis jeg skal se en fodboldkamp, så skal jeg, så skal det være mens jeg, altså nogle gange, så står jeg og vasker op, så smider jeg lige på telefonen og sådan noget ved siden af. Ellers så er det typisk, hvis jeg sidder og spiller, for eksempel, så har jeg altid
kampen på en second screen lige ved siden af. Ikke at det er super unormalt, men det er mere det der med, at det er nærmest den eneste måde, jeg gør det på. Også når det er Chelsea. Nej, det er så nemlig den eneste exception. Okay. Og nu vil jeg for eksempel sige, lige med Chelsea, grund til at jeg sidste weekend, fordi der var Northland og dig, vi i stedet for samtidig. I'm sorry, det vil jeg hellere se. Fordi vi ikke er så gode lige PT, og det er bare, Northland og dig, vi har to hold, der er virkelig uformelige i PT, så den, så må man sige, hvad man vil, men det føler jeg godt, jeg kunne forsvare personligt. Men generelt, hvis det er Chelsea, og hvis det er, lad os sige, store kampe, Liverpool United, eller City United, eller sådan noget eller andet, så kan jeg United to gange i store kampe. Ja, men det kan ikke se. Ja, det er åbenbart. Men der skal lige begge dem lidt op, jo. Så kan jeg godt bare sidde og sige, okay, jeg skal se den her kamp, Champions League kraften eller sådan noget, whatever, eller noget, en eller stor kamp, bums med på, no problem. Men hvis det bare, jeg skal load up for fucking... En early kick-off, Aston Villa mod Brighton her i lørdags, Den så jeg jo så, men den endte jeg med at sidde og se, og var sådan, okay, men jeg skal have et eller andet at lave imens. Okay. Fordi jeg tror, at det har, honestly, jeg tror, det er noget at gøre med koncentrationsniveau. Eller lad os sige manglende. Man har TikTok gerne. Jamen, den er ramt ham. Tydeligvis. Ja. Jeg kan ikke koncentrere mig om bare at sidde og se en fodboldkamp. Jeg bliver sådan, hvad kalder man det, restløs. Ja. Sådan, jeg skal op og lave et eller andet lige nu. Ja. Jeg kan ikke bare sætte mig ned og bare nyde kampen. Jeg kan godt lide at se kampene, men... Jeg skal da også være ærlig at sige, at der er der også tider, hvor jeg laver ting ved siden af. Ikke når Arsenal spiller, men hvis der er kampe fra 13.30 til klokken 20 om aftenen, så kan jeg ikke sidde og se fjernsynet i alle 7 timer. Altså så jo, der kan jeg godt følge lidt, ja. Faktisk. Det giver fint nok mening. Ja. Men føler du, at du nogle gange er tvunget til at skal se fodbold, fordi du har et ansvar i forhold til podcasten? Ja, 100%. Og jeg vil sige, langt største del af tiden, hvor jeg ser fodbold, så er det fordi, jeg ved, okay, jeg skal potentielt kunne sige et eller andet. om den her kamp. Ja. Trækker det glæden tilbage i forhold til at lave podcast, at du føler dig tvunget til at lave ting i weekenden, når jeg ikke har lyst til? Nej, egentlig ikke, fordi at the end of the day, så er det fodbold. Og det er sådan lidt, altså det kan godt være, at jeg er, så ikke synes, det er så sjovt i længden. Specielt, igen, sådan en early kick-off Brentford Newcastle eller sådan noget. Altså, der kan jeg sgu godt sidde en dag, hvis jeg skal et eller andet, jeg er ikke rigtig ked af, at jeg går glip af kampen. Okay. Altså, det kan jeg lige godt sige det, som det er. Men jeg har det også sådan, hvis jeg endelig tænker, ej, jeg må hellere lige smække den på, fordi jeg skal kunne snakke om det podcast, sådan, no problem. Ja. Overhovedet. Det er ikke sådan, jeg har sådan en, altså, trods alt, elsker fodbold og går op i det og sådan noget. Ja. Jeg tror bare, jeg har bare ikke koncentrationsniveau til at kunne sidde og se en hel kamp. Jeg går død i det. Jeg synes, det er for kedeligt i længden. Godt med ærlet cross. Sådan er det. Men sagde mig også trist. Ja, en lille smule. Sådan det. Altså, jeg vil også sige sådan, hvis der var for eksempel en Brentford Newcastle, og jeg skulle spille fodboldkamp i stedet, så ville det heller ikke æve mig. Det var mere, hvis der var en Liverpool Tottenham, ja, ja. Eller... Ja, ja. Arsenal selvfølgelig skulle spille, så ville det være sådan, ja, også, fuck nedtur. Fordi for eksempel den her weekend, sådan, der var 6 klokken 16 kampe. Ja. Det er jo altså sådan, det er jo også umuligt, sjovt nok at se mere end en der. Men der ædte det mig faktisk, at jeg ikke kunne se flere kampe på én gang, fordi jeg var meget nysgerrig i City og Wolverhampton selvfølgelig, og United mod Palace og sådan noget. Altså sådan. Ja, det er også fordi, i forhold til podcasten, vil gerne levere det bedst mulige produkt, og det har jeg selvfølgelig også, fordi nu fløj tiden frem, og jeg havde tænkt mig op tidligere i studiet, både for at optage en video, men så jeg også kunne nå at se highlights for de kampe, jeg havde misset, ja. Og det nåede jeg ikke. Nej. Så det sidder sådan lidt øvefølelse efterfølgende, men ja. Det er, hvad det er. Jeg vil trods alt altid se fodbold. Ja. Ja, min sidste, jeg har valgt at tage, det er, at Matt synes oprigtigt, at jeg kan fucking tænder, fordi han ikke vil op til takeaway overlandet. Den havde jeg taget op også. Ja, og ja. Men det er fordi, det er jo en succesfuld video, så jeg er jo sådan lidt, jeg er bare ad over det. Jeg tror mere, jeg er ad, jeg er ikke fucking irriteret. Nej, men jeg er sådan lidt mere, som vi også snakker om for et par uger, som podcasten, jeg forstår ikke argumentet, og det gjorde du heller ikke, da vi snakker om det her på podcasten. Jeg kan godt være med, men jeg tænker, det ødelægger konceptet, hvis jeg bare siger på det samme. Jeg kommer ikke til at spise det. Fordi jeg tænkte, det er point. Det var det, jeg gik ud fra. Hvorfor er det déjà vu her? Altså sådan, du skal tage en bid. Jeg har bare ikke lyst til at spise klam mad. Men er det klart? Fordi jeg føler, jeg definerer sådan, jeg gad nok heller ikke være med i en video, hvis Krausen sagde, men vi skal have en video her, hvor vi blindt vælger vores smoothie, hvor der ligger pølser her, og kartofler, og så noget rugbrød her, og så skal du blinde det sammen, og så drikke, hvor man sådan brækker sig af det. Ja, og det er sådan, jeg fik brækfornemmelse af det der, og det er ubehageligt for mig. Det er hvad sådan for noget? Det der, du lige sagde, og fik jeg sådan brækfornemmelse. Men det er heller ikke det, du skal. Det kan jeg ikke lide. Nej, men det skal du ikke gøre i min video. Det kommer an på, hvad jeg får. Og det skal du potentielt bare smage en pizza, hvor der er spinat på. Sådan at... Ja, potentielt. Og det er sådan, jeg vil... Og det er sådan, jeg vil heller ikke ødelægge konceptet ved, om JK, der skal vi give ham noget, han godt kan lide. For det ødelægger også konceptet. Ja, og så føler jeg bare, at jeg trækker produktet ned. Så jeg har ikke noget mod at være med. Men samtidig sådan, jeg kan heller ikke... Hvis jeg får serveret 500 kroners bones, kan jeg ikke bare smide det ud, for det er så en fucking idiot. Jamen, det er jo bare, hvad det er. Det er jo mine penge. Ja, jo.
Altså det er jo alligevel bare brugt til videoen og investere, så så må du give det til whatever din kat. Wow, ja. Et eller andet. Nej, men det ved jeg ikke. Altså sådan, de sidste to gange har du da ikke fået noget sådan slemt, har du det? Jo, pizzaen. Den fik jeg da op rigtig dårlig dag, fordi du havde proppet den op med chili også. Oh, ja, var det ikke burgeren? Der var fyldt med chili. Var det burgeren? Åh, jeg fik det. Jeg havde det dårligt i over 24 timer efterfølgende. Week. Det, oh, fuck, jeg havde det dårligt. Nej, men jeg er selvfølgelig ad over, men det er jo hovedsageligt også grundet videoens succes. Altså, det er mest alt det jo. Yeah. Altså, det er jo klart min nok mest succesfulde serie, jeg har. Så det er jo selvfølgelig ærgerligt. Og så har jeg også selvfølgelig tænkt sådan, skal man så lave det med andre, skal man prøve at lave det der? Men det ved jeg bare ikke, om jeg vil kaste mig ud eller et eller andet. Så det er jo bare mere en ævelse. Men jeg kan jo ikke gøre andet. Jeg kan jo ikke sige andet. Jeg kan bare sige, at jeg er over det, og så jeg kan jo ikke tvinge dig til at være med i noget, du ikke har lyst til at være med i. Ikke længere. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men også fordi jeg egentlig godt kan lide konceptet i det. Men jeg tror mest i forhold til sidst, hvor jeg havde det så dårligt i så lang tid. Ja. At det var bare ikke en sjov oplevelse for mig efterfølgende. Nej, nej, far. Okay. Men det er jo så også fint nok, du får det sagt, fordi for et par uger siden, hvor vi snakkede om på podcasten, der var der også en, der kommenterede på det. Ja, altså, jeg forstår det også, fordi... Det var som om, at du ikke gad det, fordi at jeg havde en succesfuld ting her, som du ikke gad at hjælpe med. Og det tror jeg, det er sådan en irriterende følelse. Ja. For mig i hvert fald. Ja. Når jeg gør alt for, at andre skal have succes. Det er derfor, jeg gerne vil tage det op, så du kan forsvare dig selv. Ja, ja. Det er egentlig, fordi jeg har behov for at forsvare mig selv. Fordi jeg kan godt forstå, at folk er frustreret, fordi jeg piver over at have ondt i maven i 24 timer. Mm. Det var bare ikke ret sjovt at have ondt i maven. Og, altså, jeg kastede ikke op, men jeg havde det bare fysisk dårligt. Ja. Hvor Bones, det var jo sindssygt lækkert, men jeg gider heller ikke have 3.000 kalorier Bones nu. Så der virker jeg også som en idiot for at skulle sige nej til det. Oh, ja. Så det igen, hvis det giver mening, så er jeg fresh. Mm. Men det skal også bare passes ind, uden at ødelægge konceptet. Ja. Mm. Fordi det skal heller ikke trække videoen ned. Det skal ikke gøre den dårlig. Nej, nej. Fordi jeg skal sidde og være en fucking taber. Men det er sådan mere, hvis det var en konspirationsteori i sig selv, at jeg ikke ønsker andre succes, så er det i hvert fald 100% løgn. Mm-hmm. Ja. Ellers, hvorfor skulle jeg så lave collab? Ja, ja. Så det vil ikke give nogen mening overhovedet. Nej, nej. True. Det er bare fordi, det er sjovt. True. Hvad? Jeg har ikke flere. Hvad var det der? Den her, hvor der står, JK undervurderer, hvor stor hans platform er, fordi han er bange for at blive for sikker på sig selv. Mm. True. Jeg er enig. Ja, det gør det. Jeg tror nogle gange ikke det går op for dig, ja, hvor stort et reach du har. Ja. Det er jeg enig. Og det kan der jo være forskellige årsager til. Det kan være, at du oprigtigt har det sådan. Mm. Eller at man måske prøver at underspille et eller andet. Men jeg læste den godt, der var sådan et, jeg kan godt se, hvor han vil hen med det. Ja, altså det er vel mere det der med sådan, fordi du er jo lige nu på et rigtig godt sted. Altså du kan jo lave, har vi set reaktionsvideoer, hvor du får 100.000 visninger, hvis du laver en rigtig titel og thumbnail og så videre. Og så tror jeg lidt, at folk, de har ikke en forventning, men en forhåbning om, at sådan, det kunne være, at han vil prøve at tage chancen med at tage det til næste niveau, og så er det jo bare spørgsmål for dig op i hovedet, sådan, hvis du er tilfreds med at lave det her, fordi altså, du står jo godt økonomisk med det, så man kunne også vende den rundt og sige sådan, hvorfor fanden skulle man ændre noget, der virker? Jeg tror, det er, at jeg egentlig har en idé, at okay, jeg har en 100% dag, så det er faktisk fuldstændig løgn. Jeg ved, jeg hader bare det der med, jeg kan godt lide at sådan tale mig selv ned, for det er bare bedre, fordi udefra set, så okay, så behøver vi ikke sige noget til ham. Fordi sådan, i Danmark, der må du ikke have selvtillid. Du må ikke vide, at du er god til noget. Så er du også gønt i hvert fald. Præcis. Så jeg ved egentlig godt, at jeg har den platform, jeg har, og hvad den kan opnå, og hvad jeg vil kunne bidrage med til diverse ting. Men jeg er lidt der, hvor sådan, jeg er måske kørt død i så mange ting, og lidt usikker på, hvor jeg egentlig har det sjovest, at hvis jeg skal lave noget, hvor jeg skal bruge en platform, tror jeg, vi gør det med andre. Altså, det der med at starte virksomhed op, og fyre så mange penge ind i det, at folk tror, det kan ikke give mening, og det gør det sikkert ikke nu, men det kan det gøre om et år, eller to, eller tre. Ja. Jeg tror ikke, folk forstår, hvor meget jeg er klar på sådan noget. Okay. Men jeg er ikke, kan man sige, omringet af omgangskreds og så videre, med den type sådan forretningsfolk, der har den forstand og den idé og alt det der, til at det vil kunne give mening at bruge sin tid på. Mm. For jeg tror egentlig, at jeg kunne sælge diverse ting, om det er mainstream, eller om det er fodboldrelateret, eller whatever, og vokse det rimelig fucking stort, fordi jeg kan give det konstant reklame. Men jeg gider ikke, jeg har ikke muligheden alene i forhold til hjernen, men jeg har heller ikke motivationen, når det er alene. Jeg synes, det er så meget sjovere, for eksempel podcast, at lave det med andre. Ja. Makes sense. Det kan jeg godt følge. Hvad med sådan noget, altså sådan, nu siger du det der med virksomhed, men sådan,
Du har heller ikke noget, det føler vi har snakket sikkert om før, men sådan et mål med YouTube i forhold til måske prøve at tage det til næste niveau i forhold til på en anden kanal eller tredje kanal, hvor du netop lavede sådan noget, lad os sige, 10.000 kroner skimmelej-video, eller sådan, du ved, de der type videoer. Sådan, har du sådan et, fordi det tror jeg, det de sådan, tænker derude, det der med også, at det kunne du jo også det kunne man nå sikkert, ud til. Ja. Igen jo, men også der, hvor jeg føler, det er et projekt, der igen involverer andre. Ja. Og det er sådan lige nu, altså, hvor jeg føler, at det skal involvere andre. Det skal være sjovt at have det her. Så skal jeg have en kameramand, hvor vi viber har det sjovt. Hvis vi rejser ud og laver 10 kroners fodboldkamp, hvis 10.000 kroners fodboldkamp. Mm. Som jeg tror kunne være fucking sjovt at lave. Og hjernedød content. Mm. Ja. Men jeg gider ikke bare vlogge en kamp til 10 kroner. Eller, jo, det vil jeg ikke gerne at vlogge en kamp. Det var faktisk et fint eksempel. Det vil jeg nok gerne. Men i forhold til andre eksempler, ja. Man kunne lave, der ville det være fedt at gøre det med andre og vokse projektet sammen. Ja. Og der kommer så også noget, der hedder tid og penge, for så kan man investere meget tid i det. Men jeg kan også sidde hjemme og lave daglige videoer på FIFA og stream, og tilfredsstille mine sponsorer ved at stream, mm-hmm. og så faktisk nærmest måske tjene lige så meget, men ikke bygge et større brand op. Ja. Men jeg føler også sådan, at nogen, der gør det der, de gør det jo også, for eksempel, jeg føler sejt, men de begynder at lave deres ting der, da de gik meget, meget død FIFA, hvor jeg har sådan, lige nu, der har du sådan nogle platforms, du har, hvor det jo går så godt, som det gør, så... Mm. Måske er det ikke lige nu, at i hvert fald på YouTube-fronten, der skal ændres noget. Men det vil man altid kunne sige, fordi det netop er FIFA. Fordi jeg ved godt, at det er det samme om 12 måneder igen. Ja. Jeg ved, at cirklen har ikke ændret sig ret meget, nej. Siden jeg startede på YouTube. Nej. Der er Team of the Year, det dør ud, tilbage tots, over sommeren, dør hype ud, visninger er faktisk stadig fine, fordi der er ikke rigtig mange andre, der stopper, så derfor så går de hen til dig. Ja. August, september, det er lidt med. Slut september, du er back. Ja. Men det er også fordi, du selvfølgelig laver godt content og consistent og alt det der, men du er også blevet den der sådan go-to-guy, når folk sådan tænker sådan, jeg skal se noget FIFA-YouTube, dansk FIFA-YouTube. Så er det så tænker man JK med det samme. Det gør man. Så det gør det jo også sådan ret lækkert. Det er sikkert. Altså, sådan, ja, sådan en luksusproblem, ikke? Altså, ja, det er nemlig sådan, og jeg vil sindssygt gerne lave det, noget af det bedste content i hele Danmark, men det kræver også, at jeg opgiver den totalt sikre... video med FIFA, der får 25.000. Yeah. Ja, det er sådan. Så hvad man er egentlig? Og det er lidt, hvor passionen er lige nu. Man kan sige, lige nu, der er det sådan, det er altid bare YouTube, og lige nu, der har jeg det så bare FIFA. Det synes jeg faktisk er meget sjovt. Ja. Makes sense. Så keep going. Ja. Hør, hvem der gør en glad crowd. Det er præcis, det handler så om. Så vigtigt, crowd. Vi skal alle sammen løbe efter Mads rigtig gode råd, som er. Men jeg vil sige, jeg kommer til at føle, at jeg har fejlet livet, hvis... Nej, fordi det er ikke din drøm, er ikke YouTube. Vel? Nej, det er det. Hvad lever YouTube? Nej. Nej, men jeg kommer til at følge, at jeg fejler lyd, hvis du ikke lever YouTube. Sådan om 5-10 år. Så føler du, at du fejler. Du har fejlet lyd, hvis han ikke. Nej, at jeg har fejlet. Du har fejlet lyd, hvis han ikke. For det der med, YouTube. At jeg skal trække andre op, fordi at det gør det så sjovt, at vi skulle kunne gøre det her sammen. Mm. At det skal være en rejse sammen. Fuck, det kunne være sjovt, hvis jeg bare stod på YouTube. Nej, nah, men det er fuck JK. Han så den der video, jeg lavede mig, og jeg var sådan, fuck. Nej. Så jeg bare med en pistol. Shit. Bare end it all now. Fordi okay. Så tror jeg bare, at jeg vil køre død i det selv. For jeg synes, det er sjovt at have nogen at bounce af med, og tage rejsen sammen. Ja, fordi vi laver ikke, det er din video, det er min video. De kører på to forskellige veje, men vi kører stadig den samme retning. Og det går op bakke, og det er fedt. Ja, ja, man kan sige, jeg har jo sådan, ja, det er jo, ja, men jeg tror også bare sådan, jeg tror, du tager det meget hårdt, hvis det er, at du føler, altså jeg ved godt, det er måske også lidt en overdrivelse, jeg tror ikke, du vil kigge om, nej, og være sådan, men jeg vil ære mig. Men ja, jamen, det, men jeg tror også, det kræver også. Men det er også, og det er også et kompliment, for det er jo potentialet, fordi jeg ved, du kan. Ja, men det er jeg også mega glad for, du siger, tak for det. Men jeg tror, det jeg skulle til at sige, det var netop, at det kræver også lige så meget for mig, fordi du kan jo gøre din ting, men det kræver også, at jeg ikke holder en 5 måneders pause, eller at jeg ikke tager nogle dumme beslutninger, eller jeg er mega consistent, og så lige pludselig så, fuck, så uploader jeg ikke i 2 uger. Altså sådan, så er det jo klart, at jeg ikke men der, men det skal også sige, det er jo ikke fordi, jeg kigger på dig, ser dig som content creator, og tænker, der er potentiale. Det er også fordi, jeg kigger på din personlighed, i forhold til, hvordan du kan grind, og hvor lysten er, og hvordan din arbejdsfordeling er, til ikke at køre død i det. Ja. Det var grunden til, at du stoppede. Ikke fordi, jeg kan ikke mere. Det var fordi, FIFA var lort. Ja. Det var basically bare det. Ja. Så det er den der med at finde den rigtige. Og når tallene lige pludselig klikker, så er nogle ting også bare nemmere. Ja. Altså for eksempel, jeg har fået gaven, der hedder tilbage i tiden, så er det top 100 rewards for andre. Ja. Så forsvinder den, så finder man en ny ting, der er nem, men du kan vokse på. Ja. Og der er ikke fordi, det er nødvendigt, at vi skal være FIFA, men det kan være så mange andre ting. Ja, ja. Altså rejser og så videre. Og jeg tror, sponsor i fremtiden, jo større man bygger op, så kommer de længere ind. Ja. Jeg har flere nu sponsor, end jeg nogensinde har haft.
Ja. Og det er jo så grundet min agency, som jeg også pludselig har haft, fordi jeg er blevet større. Ja. Så jo mere man bygger på, jo mere kommer der ind. Jamen, jeg er enig. Og det er ikke fordi, du er i nærheden af færdig, går jeg ud fra i din rejse. Det, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke se. Se. Jeg tror, du er under middel. Ja. Eller under middel, det er forkert. Ja, under midtvejs. Jamen, jeg kan godt føle, at det er ikke, fordi jeg synes, jeg skal komme med undskyldninger. Fordi jeg føler også, det kan også være en low-key undskyldning, at jeg siger sådan, ah, du ved, så er det ligesom Lacazette. Jeg føler, at han var 5 år i Arsenal, fandme var, og han blev ved med at sige hver sæson sådan, jeg har ikke set det bedste for mig endnu. Og det blev aldrig bedre. Ja, ja. Så det er sådan lidt. Men jeg føler også sådan, at til tider, så skal jeg også huske på mig selv sådan, i at, selvfølgelig skal jeg ikke handle om alder, som ligesom en fodboldkarriere, men sådan, du er jo også 26, sådan meget mere erfaren, og da du blev op, var du også netop i den alder, jeg var i, er endnu, ja. Ikke? Altså, hvor jeg måske lige har haft nogle læringsprocesser på vejen, jeg også lige skulle have med, og det har bare været en del af min rejse, at imens jeg har lavet FIFA, så har jeg afsluttet folkeskolen, jeg har holdt sabbatår efter det, jeg har gymnasiet, afsluttet det, jeg flyttede hjemmefra, skulle lære det, det gjorde du så også i din periode, men skulle lige håndtere også det der med at have et forhold ved siden af på samme tid. Så jeg tror også bare, ja, det er det der med, jeg tror, når jeg har fundet ro, som jeg føler, jeg virkelig er på vej hen et rigtigt sted nu, så tror jeg, det der, jeg håber, at jeg kan begynde virkelig sådan, give det en fucking god skælde, men jeg gider heller ikke sige nogle ting, fordi det har vi gjort før. Ja, ja, ja. Så jeg gider ikke sige for meget, men sådan det der med, at nu har jeg i starten af FIFA bare virkelig prøvet at gøre mit bedste for det, og min editor, jeg har på det, har vi jo trænet siden sommer, hvor jeg også bare har brugt timer på det, selvom det måske ikke gav nogen penge på lønsedlen, fra mit synspunkt, men at jeg har brugt tiden med ham for at være sådan lidt, vi skal gøre det her godt nu, og vi skal gøre det ordentligt. Ja. Og nu sidder jeg 2 om dagen, så når jeg er pisse træt og får klippet nogle TikTok sammen, fordi så ved jeg, så kan jeg få kliks der, og sådan, jeg synes, jeg begynder at forbedre mig nogle punkter, men der er stadig meget at lære, for jeg føler, at det kan være perfekt. Ja. Men det er jo det gode ved YouTube. Ja. Der er aldrig noget, der er perfekt. Det kan man der er altid noget, du kender og tilføjer og så videre. Ja. Men jeg er meget glad for din ord. Jeg sætter pris på, at du gider hjælpe. Og sådan, altså sådan, også det der med, fordi vi er også bare sådan buddies, så det er sådan, når vi laver et collab, så tænker jeg jo ikke over, jeg kommer på en kanal nu, der er over dobbelt så stor som min. Jeg er jo bare mig selv sådan der. Men sådan, når man tænker over det, så er det jo sådan, du er hvad enhver anden YouTuber nærmest strømmer om, at jeg kommer på sådan en, ikke? Og det kan jo gavne mig mere, end hvad jeg lige går og tror. Ja. Så ja, vi skal bare give den en skæld, og så skal jeg gøre mit bedste for, at du ikke føler, at du er en fælger i livet. Ja. Ja, så håber jeg, at du hjælper med. Ja, nu vil vi se. Hvad kan man kalde, hvad har vi af træner og spiller forhold, vi lige kan bruge som eksempel her? Vi har, du Pep Guardiola, Frank Lampard og Mason Mount, man. Come on. Ja, okay. Come on, det er meget bedre eksempel. Jeg er lige din Mason Mount, du skal lige hjælpe mig. Goddammit, du kunne lige have blevet Arteta, nu er du blevet Mount. Ja, jeg sagde Pep for Jake og Arteta for Mads. Ah, okay. Du vil hellere være Mount. Nej, okay, ja. Arteta er gerne. Du kan, nej, er det, okay, nu udnytter han aldrig rigtig hans potentiale, men i forhold til YouTube, så er der, nej, hvis vi tager den engel, så er det KSI og Simon. Ja. Jo, det føler jeg faktisk godt, ja. Men jeg mangler lige, som jeg håber, at jeg kan få, men consistency i forhold til minimum, så det kan jeg nok lige måle mig med. Mr. Beast og Mr. Bro. Shut the fuck up. Nice. Ja, det første jeg tænkte på en eller anden grund, det var Brise og Drøjer. Yeah. Drøjer, var det ikke hans kameramand? Nej, eller var det Tarkovsky? Det var en af de to, der var kameramand. Det var det faktisk, ikke? Og så lavede de en kanal efterfølgende. Okay, shit, ikke? Ja. Og der er ikke rigtig nogen af dem, der er sådan... Nej, fair. Jeg tror, der er tider, hvor jeg sådan, ja... Så kigger jeg selvfølgelig også på dig. Hvad har du gjort rigtigt? Og sådan, jeg prøver også nogenlunde, og sådan, ikke at jeg skal prøve at putte pres væk fra mig, men sådan husk på, at... Okay, jeg er faktisk altså, ikke 5 år bagud, men ja, hvor var du henne som 21-årig, ikke? Altså sådan, og så tænkte sådan, jeg skal jo nødvendigvis ikke være på det niveau, du er på lige nu. Det er det samme med Ten Hag i United, ikke? Altså sådan, manden skal også lige slappe lidt af, altså så god er du heller ikke. Okay. Og så ryge ned på den her hylde og bygge op derfra, i stedet for at sige, jeg skal være på den her hylde. Det er også meget nemmere at kigge på mig og tænke, okay, han uploader en video, hans første draft får 40.000 visninger, hvor din får været 10. Ja. Så skal du ikke tænke, at jeg fik 10. Du skal tænke, der er 40.000, jeg potentielt går ned. Ja. Det er sådan, man skal se på tingene i stedet. Det er faktisk altid sådan, jeg putter et perspektiv, når folk spørger mig. Sådan, når de siger sådan, kan du leve af det, og alt muligt fisk der. Så nævner jeg altid dig, fordi jeg siger sådan, man kan blive til det her. Ja. Det her, det er det, du kan få ud af faktisk at lave det her. Fucking taber. Nå, men altså, sådan, man kan komme op på den her hylde, og så er folk sådan, shit man, okay. Altså ikke, at jeg nævner noget med penge eller noget, men sådan, det kan blive så stort, som det kan. Så det er derfor, det er jo fedt nok at have som en nummer 2 dude, eller hvad, at man kan se, at der er en højere hylde, man kan komme til. Ja. Så det er godt. Det kommer for at blive. Jeg kan simpelthen ikke se, at det her, det skal forsvinde FIFA. For det fodbold er bare en ting, og vi har en podcast-platform,
Altid fodbold. Det er bare fordi, man har lavet det så lang tid, så tænker man, at det er sådan, fuck, man. Man når, samme med Simon, som folk hele tiden siger sådan, at de stopper nok snart. Det ja, der kan ikke være mere, der kan ikke være mere. Ja. Ja, men her, der er altid mere. Der er altid en video mere. Og jeg tror også, vi tænkte, for et par år siden måske, hvad kan man egentlig lave, i forhold til, hvis James dør, så døde James, og så kommer Danny Aarons, og skaber et nyt koncept, med at bygge et hold lige pludselig, og gøre det sjovt, sådan, what the fuck, skaber en ny meta. Så det rykker så bare hele tiden. Ja. Der er ikke noget, der er ens i ret lang tid inden for FIFA. Jamen, det er enig. Jeg føler også det der, jeg hører hjemme lige nu. Jeg vil gerne, YouTube, det er sådan the way for me. Ja. Ja. Der er jo ung. Det er bare nederen at se, hvordan jeg klipper om sådan et år, bare arbejder fuld tid. En blom, står bare et lær, ja, eller et eller andet. Bare hører med AirPods næsen. Goddammit. Goddammit. Snukker lige. No, oh well. Ja, ja, det var lidt langt, men... Det blev lidt langt. Ja. Sådan er det jo. Vi burde virkelig komme videre. Vi er 3 timer inde. Vi er meget travlt. Så... Er det 3 timer? Men var vi ikke 2? Jo, det er 2:55. Det er sådan 2:10 eller sådan noget, da vi startede her. Ja. Så. Ja, vi har haft en vigtig snak. Det har vi, og jeg vil faktisk lige sige, jeg har siddet og scrollet meget igennem mange af dem, der er kommet, og jeg synes faktisk, der er flere gode. Så jeg synes 100% noget, vi skulle gøre igen på et andet tidspunkt. Jeg mener stadig, hvad jeg sagde tidligere. Og 95% af dem var shit. Der var rigtig mange shit. Jeg synes, det er et spændende koncept, fordi det får jo nogle lidt dybere snakker. Også. Ja, det gør det. Jeg er da glad for, at du siger det der, for eksempel med mig. Sådan, det tager jeg jo som et godt skulderklap, som jeg kan bruge og så videre. Så. Tak, ja. Og jeg crowdser fat, altså sådan, at jeg fandt ud af det. Ja. Konspirationsnede. Lærer ting. Hvad? Jeg du? Tror, Matt, han har sådan en ting. Han vil ikke kunne rose uden det lige sådan. Han laver sådan en sandwich. Så hvis han roser dig, skal han også lidt svine til. Problemet er bare, han endte med at rose mig og svine dig. Så det gik lidt den hvordan vej. Hvordan kom jeg ind i den snak? Normalt er det sådan, hvis du får et kompliment, så får du også en sviner samtidig. Ja, men det er fordi, så tror jeg bare, det er fordi, jeg føler, at hvis vi roser, så skal vi lige pludselig kysse, og det har jeg ikke lyst til. Nej, men det er rigtigt. Sådan, derude er jeg slet ikke, så jeg balancerer den. Det kan jeg høre, mand. Ja. Okay. Ja, men godt klar, godt klar med de vægt tape, bro. Nice. Tak, Matt. Jeg er glad for. Eller lykke med dit fremtid i. He got it! He got it! TikTok. Do your thing. Fuck's sake, dude. And did you do oh, wow. Er det good. Fodboldtid? Ja, det er det. Kan du så få åbnet den fucking side op? Jeg har siddet på den de sidste 40 minutter, for jeg tænkte, at vi skulle bare bruge kvarter på konspirationsserier. Men here we are. Jeg har alle vores medlemmer. Samtlige medlemmer. Hvad er vi ikke inde i fodbold nu? Vi er inde i fodbold, come on. Og der er så mange, der er medlem inde hos os, by the way. Vi har over 230 medlemmer. Prøv lige at slappe af derinde. Pisse fedt. Og der er jo en Arsenal City kamp weekenden. Så hvis det er noget, I vil se watch-along på. Vi ved, der er mange af jer, der er skippet hen til den her del for at høre noget fodbold. Måske for at høre, hvem der vinder en fodboldtrøje. Fordi hvis man er medlem hver eneste uge, så finder vi vinder af en valgfri fodboldtrøje. Hvilket er helt dumt. Men I vil også gerne se noget watch-along. Så jeg siger, at hvis vi runder 250 medlemmer, I har til og med lørdag, så I har god tid. Ja. Så kører vi en watch-along. Come on! Og det gør på vi Arsenal City, på Arsenal City. Vi har en City-fan, vi har 2 Arsenal-fans, og vi har Kraus. Secret Arsenal-supporter. Ja. Fuck. Der var faktisk en konspirationsstory med det. Ja, true. Det er til en anden dag. Det... Jeg kan sige lige, PT er vi på 236. Det er og det præcise tal. Oh shit. Så det er 14 nye medlemmer. 14 flere, hvis I vil se, så kan man og støtte op. Ja. 25 kroner for at kunne vinde 4 fodboldtrøjer på en måde. Ja. I don't know about det. Det er ikke helt dårligt. Og igen, hvis I vil se endnu mere content, så er det også en måde at støtte op på, så vi ligesom kan lave watch along og dæk benzinpengene og grafik og whatever. Ja. Som det også går til. Jamen, det kommer virkelig til at hjælpe, også når vi sådan, ikke at jeg siger, at vi måske nødvendigvis har de her medlemmer, måske får flere, måske får mindre, men sådan lige meget hvad, om det var 10 medlemmer, whatever, det hjælper os. Ja, sådan, og det bliver meget med produkter. Og I har hjulpet os med content tidligere, vi har lige lavet noget konspirationsteori, hvor I har hjulpet ud, podcast, eller Discord, der er fuld gang i. John, hvis I ikke har gjort det, tjek jeres spam i mail og alt det der. Ja. Og det vi gør nu, vi trækker en vinder af en valgfri trøje. Sidste uge, han valgte en tredje trøje fra Arsenal. Godt valg. Jeg kan regne ud, at jeg skal skrive 236. Ikke helt, fordi... Nå nej, fordi der er nogen, der går ind, og så går de ud, og så tæller den for 2. Ja, præcis. Ja. I alt på det system, jeg bruger, 295. Ja, okay. Sindssygt. Jeg genererer. Og skal vi se, hvor langt du skal scrolle. Bro, ned bunden. 23. Oh, wow. Men er det så ikke også en af de første? Jo, men det må det jo være. Det er vel en af sådan første... 23. Inden for de første 20 eller sådan noget. Se, vi har et problem nu. Fordi der er nemlig det der med igen. Den opretter en bruger selv, hvis... Altså okay, så jeg siger, uden at være fucking neden for nummer 22, jeg siger, vi runder en op. Til 24. Og det gør vi fast, hvis det er. Okay.
Så det er så nummer 24, ja, hvis der står et navn der. Nummer 23, ikke fordi vi tror, vi er skam eller sådan noget. Nummer 23 var potentielt bare opretter sig uden at gennemføre betalingen. Men den kommer stadig ind i systemet. Så nødder han ikke gennem betaling nu, hva'? Det var ærlig nummer 23, hvad men du er derude. Ja, vi kommer altid til at runde op. Vi runder tal op, så vi er nummer 24. Det er en tier 1. 25 kroner for en fodboldtrøje. Og det er Philip. Så lykke, Philip. Kom op, Philip. Shout out til Philip. Du får en mail af os. Du har potentielt fået den cirka omkring, hvordan den her podcast den er ud. Tjek nu. Yeah. Og så tager vi den derfra, så får du en valgfri fodboldtrøje fra Unisport. Come on. Det er fandme i orden. Ja, tusind, tusind tak for alle medlemmer. Det er sgu. Tykker til ham. Det er en fornøjelse. Ja, ja. Det er det. Det er det. Vi er ellers klar til at hoppe ind og snakke noget mere fodbold. Lad os gøre det. Fordi at Kasper Hjulmand har været godt i gang. Han har udtaget landsholdstruppen, og jeg tænker bare, den vi skal... Den er faktisk ude. Ja, okay. Vi tager et kig på den. Vi har Kasper Schmeichel, Frederik Rønnow og Mads Hermansen. Joachim Mæhle, ja. Victor Christiansen, Andreas Christensen, Victor Nielsen, stadigvæk. Simon Kjær, Joachim Andersen, Alexander Bar. Hopper vi til midtbanen, har vi Eriksen, Billing, Christian Nørgaard, Morten Hjulmand, Pierre Emil Højbjerg, Mathias Jensen. Springer vi lidt opad, så er der Rami altså udtaget, sammen med Robert Skov og op i angrebet, Rasmus Højlund, Jonas Vind, Josef Poulsen, Andreas Skov Olsen og Jesper Lindstrøm. Dang. Så ikke nogen Martin Braithwaite. Wow. Og ikke nogen, han har brækket armen, Thomas Delaney. Ja. Så det havde også været imponerende. Så der er officielt, han er officielt døren, måske. Ja, men folk er selvfølgelig rigtig meget, og jeg kan godt forstå, for hvad han leverer nu. Matt O'Reilly er igen ikke udtaget. Det er rigtigt. Så den er... Der var også mange, der har skrevet om Morten Frandrup. Frandrup, ja, i Genua, ja. Tror jeg. Ja. Har været lidt en baller der. Det havde også været wild, hvis han trods alt havde kommet. Ja, selvfølgelig. Og ligesom på ligesom i Leipzig, som er landsholdet og Josef Poulsen, sniger sig konstant med. Ja, det er faktisk imponerende, at han stadig er med. Men what can you do? Men så hvem er det, han har valgt i stedet for... I stedet for hvem? Darami, eller hvad? Ja, det må være Darami, han har valgt ind som angriber, i stedet for, Braithwaite. Og heller ikke nogen Stryger Larsen, så vi har kun tre backs. Men nu kan man sige, bare han gik så også ud skadet til sidst. Var næsten med, egentlig? Næsten er ikke med. Nej vel, nej. Jeg ved heller ikke, hvad hans status er i Roma, fordi der sejler de også, men sejler han spillemæssigt, har jeg faktisk ikke rigtig... Ja, jeg har ikke fuldt med, det er sjovt nok. Ikke rigtig styr på. Nej. Nå, ellers er der er selvfølgelig meget udtalelse omkring Matt O'Reilly. Der er en lille smule på Frandrup, men ellers ikke. Man kan sige, Valius har ikke fået genvalg. Han var vel også udtaget sidste gang. Det er rigtigt, men det var også, han blev med. Jamen, han er erstattet. Skade, ja. Men var det, han er erstattet? Det var ikke Victor Christiansen, var det? Nej. Men det var det en af baksene? Det kan jeg oprigtigt ikke huske. Nej, det kan jeg faktisk heller ikke. Nå, men han har i hvert fald ikke fået chancen igen. Nej. Har vi ellers været nede igennem? Nej, det behøver vi heller ikke at bruge for meget tid på. Det igen, det bliver nok ikke vildt spændende. Hvad har vi? Kazakhstan og Finland eller sådan noget? Jeg kan ikke engang huske, hvad fanden vi skal møde. Sikkert. Nej, Finland mødte vi jo sidst, så det nok ikke dem. Jeg ved ikke. Kazakhstan og San Marino. Jeg er stille ligeglad. Typisk værd. Det skal vi ikke have fokus på nu. Hvorfor? Fordi vi har en Premier League weekend inden da. Ja. True. Det er true. Jeg gider faktisk ikke. Væk med det lige nu. Væk med landsholdet. Ja. Yeah. Så kan vi altid snakke om det, når vi kommer derop nu. I forhold til dækningen af landsholdet, er der jo to mennesker indover, jeg vil gerne lige hurtigt vil nævne. Ja. David Nielsen og Kenneth Perez har været op og vende her i løbet af ugen, fordi at Kenneth Perez, som altid skal lige tage lidt opmærksomhed, var meget efter Ajax' unge højrebak kendte Viborg, som har fået et altså kanon gennembrud fra, hvor han var for 2 år siden til, hvor han er nu, Anton Gai. Ja, jeg ved ikke, hvordan du siger det. Gai. Men han havde en awful kamp, altså han var lort for Ajax, og bliver svinet til at Kenneth Perez, og siger, at han aldrig får succes. En meget, meget ung gut, hvor jeg synes, det er super fedt, og det synes jeg, vi kan køre det til, så David Nielsen, for selvom det er Kenneth Perez, som er en kollega, skulle man måske tro, det er en god ven. Det ved jeg ikke, om det er. Det skulle man ikke tro. Det tror jeg nok ikke. Faktisk også var ude efter Kenneth Perez og sige, lad være. Altså, hvorfor have et behov for at træde på dem, der allerede ligger ned? Ja. Og det er en ung spiller, og allerede sige, du har ikke en chance her i Ajax. Hvad får du ud af det? Det er en vild kommentar at komme med i hvert fald, fordi den er så unødvendig. Ja. Du kan jo sagtens kritisere en spiller, men straight up bare gå ind på ham og bare sige, fuck, bro, du er finished. Ja. Det er sådan lidt, okay, sygt nok. Lidt dumt. Noget, der er dumt, unødvendigt at kritisere, det har de nok ikke gjort, men de har i hvert fald lavet ham om til en nød. Victor Osimhen var i ugens løb et stort navn på de sociale medier, fordi TikTok er jo noget, alle klubber bruger. Og Napolis TikTok er lidt anderledes i forhold til mange andre. Nogle bruger den til hylde, nogle viser highlights, nogle smider bare noget Mike Goldbridge ind og reagerer lidt der. Mm.
Men Napolis TikTok, de sidder og mobbede Victor Osimhen og gjorde grin med hans straffespark. En kamp, som de ikke vinder. Ja. Så sådan, hvem gør det godt for? Det er der så vildt. Og det fik jo så efterfølgende konsekvenser. Osimhen slettede alt på Instagram, der havde noget med Napoli at gøre. Mm. Og der er så kommet udtalelser for henholdsvis Napoli og Osimhens lejr. Det er løst, lyder det i hvert fald til. Ja, han har også spillet for dem siden og scoret. Han har scoret for dem siden. Men jeg tror, den ramte dybt. Og jeg synes, der er måske været overreaktion. Ja. Fordi jeg tror ikke, der er ret mange i Napoli, der har tænkt over det. Jeg tror bare, de har en eller anden kut på Instagram eller på TikTok til at styre det. Det er jo også det, det er en fucking 18-årig, der sidder, ja, der bare sidder og laver noget, noget shit, ja, som ved, det er for visninger. Ja. Men det er TikTok, så ikke til det for seriøst. Men det, men det er det, bare en ret stor virksomhed. Han, det, det havde været noget andet, hvis det var en 5-0-kamp, og så havde han brændt et straffespark. Mm. Ja, ja. Så var det så lidt... Hvor han måske endda havde scoret i den allerede. Ja, så det jo lidt sjovt. Ja, ja, ja. Sådan et eller whatever, ikke? Men det var, jeg tror, det stod 2-2 eller et eller andet. Sikkert. Og det var da, der stod 2-2, at han misser. Ja. Det var en sjov savn. Det er i hvert fald den der. Read the room er nok det, man skal lære. Jeg synes, ja, jeg synes det var situation. Meget wild, at den ikke lige kunne blive filtreret fra. Det var, det var totalt unødvendigt. Ja. Ja. Men også bare, jeg tænker selv, hvis de havde en 18-årig, der må gå igennem et eller andet godkendelse. Det var også det, jeg tænker, der skal jo sidde et team og tænke, okay, kan vi poste det her? Altså, ja. Det er jo ikke bare en eller anden enkelt dude, der tænker, nu er jeg fuck med dem. Der skal jo være noget mere ved det. Men det samme, man vil også tænke, der er et varerum, så må der være mennesker derinde, der tegner streger, men det er der jo heller ikke. Tydeligvis ikke. Det kan du måske godt være brug for. Mm-hmm. Og så er det sidste noget, der har fyldt rigtig meget den her uge. Der er ikke så mange detaljer, så tænker vi venter også med at gå i dybden med det, til når der er lidt mere konkret. Men bare så vi ikke ignorerer det fuldstændig, og det er selvfølgelig alle de her anklager mod FC Barcelona. Mm. Med dommer og sådan noget og så videre. Ja. Og jeg vil egentlig bare sige, hvis der er noget, og den der fucking dommerpræstation, hvor de smed Van Persie ud efter han skød, og han fik rødt kort for at skyde, mens der fløjtede for offside eller sådan noget. Ja. Ja. Nej, det var mad sauce dengang, ja, og nu begynder det sådan at klikke lidt, men jeg håber selvfølgelig, at det bare er den klassiske. Og så 0-9 i semifinalerne. Champions League semifinalen, hvor Lehmann blev udvist. Okay, shit. Jeg håber det ikke, jeg ved det ikke, men vi har i hvert fald anerkendt anklagerne, det var pretty much, hvad jeg havde inden. Så vil jeg også bare lige gøre sådan... De var ude på Anders Hemmingsen, men den fan, der jo faldt om i FCK Midtjylland-kampen, han er okay igen. Han har lige fået brudt ribbenene selvfølgelig efter noget hjertemassage, har det jo nok været. Men han skulle være okay igen og på god fod, ja, og i noget behandling, eller hvad man kalder det. Det var fedt. Det var meget fedt at se, at den reaktion, der var at komme op på Anders Hemmingsen lige, han selv var inde og sige, I'm good. Det var fedt. Ja. Jeg synes, det er godt, når Anders Hemmingsen kan bruge hans platform til noget godt. Ja, den mulighed har han. Den er faktisk god til. Han, for en måned siden, der postede han sådan en, og nu er det lønningsdag, så hele gym rammer Mr. Green og B365. Det, sådan, det var ikke så smart. Ja, yeah, det er Hvor alle i teamen bare sad sådan inde på Mr. Eller jeg kan huske, hvad det var. Ja, det blev også taget ned og bevares, men det lige igen. Han har virkelig muligheden for at udnytte hans platform. Ja. Det synes jeg, han er blevet rigtig god til. Ja, enig. Er der updates på den hollandske målmand? Ikke som jeg kunne se. Nej. Tænker vi på, var det i Ajax-kampen, eller hvad var det? Nej, de spillede jo mod Feyenoord på Tom Stadion og sådan noget. Ja. Jeg kan ikke huske, hvilken kamp det var, men det var en ærste division-kamp. Ja, ja, ja. Hvor en målmand fik et knæ i hovedet, og det resulterede i bevidstløshed. Det er rigtigt. I billedet, jeg med vilje ikke har valgt at se, men han var bevidstet allerede i ambulancen, tror jeg. Okay. Ja, det forlyder vist, at tilstanden er stabil. Mere ved jeg sådan set ikke. Good to know. Ja. Ellers, så er der noget Premier League. Ja, som jeg bare synes, vi skal springe ind til, bare sådan, der er vel ikke super mange andre ting, der lige er sket rundt omkring. Nej. Jamen den, fanden hedder 16-årig, eller fanden der fra Barca, han har jo forlænget sin kontrakt. Jamal, ja. Lazine Jamal. Der var en 13-årig, der fik debut i USA. Han er den første fra 2010, og op efter at spille professionel fodbold. Det så jeg skært. Jeg synes, det var en sjov trend, den der, jeg ved ikke, om I så, jeg retweetede det, men den der sådan, man skal putte en gif ind med årstallet, man blev 10 år i, eller så skulle man skrive årstallet, og så var jeg sådan noget. Hvornår blev jeg? Nå, det var 2012. Så kom der lige Ronaldo. Det er en fed gif. Jeg havde fucking Justin Bieber. Men hvad er det, hvad skulle man gøre, siger? Jeg troede, det var, man var født. Nej. Det år, du blev 10 år, skal du skrive ind i årstallet. Oh. Så jeg blev i 2012, der blev jeg 10. Så skrev jeg 2012 op i søge gif'en. Ja, kan og så kom der Ronaldo i guld Real Madrid, tror jeg der. Og han lige laver den der på, er det Camp Nou? Ja, sådan, det er det nemlig. Så han skulle også 2-1. Kalma, kalma. Misset lys i dybden. Chip og Victor Valdez. Jeg glemmer aldrig det mål. Det er sådan, det er de få mål i fodbold, jeg kan huske, hvor jeg var på
det tidspunkt. Altså sådan FIFA 14 eller sådan, den eneste jubelscene, jeg lavede. Jeg kan stadig huske det. L1, trekant, trekant. Ja, yep, lige præcis. Sådan det er faktisk true. Ja. Nå, min, det er wrestling. Jeg kan se, der er en Britney Spears, der går helt amok med en par ply, tror jeg det er. Og så har jeg ellers Jeff Hardy, Randy Orton, John Cena, Ninja Turtles, Transformers, CM Punk. Football bagpå. Prøv at skrive football bagpå. Jeg prøver at skrive football. Og det vil jeg også lige prøve. Det var det, jeg gjorde sidst, fordi jeg synes, det var sådan nogle mærkelige ting, der kom frem. Ja, fair. Ja. Oh, fuck, kaka. My guy. Wow. Så får jeg Ronaldo, der leger step over sådan noget i hjørnet mod Arsenal. Ja. Hvor han danser lidt. Men ellers er rigtig meget amerikansk fodbold. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Jeg kan lige prøve at skrive soccer. Soccer? Oh. Man. Jeg var også lige... Okay, fuck, kaka igen. Jeg fik også... Drogbas straffespark, som... Hey, det er sgu da rigtigt. Ja. 2012. Ja, det er jo faktisk sjovt, at jeg skulle lige så sige, jeg har googlet 2009 football. Jeg får Ballack, der løber efter Tom Henning Aarbo, og råber af ham. Ja, det var ikke den minde, jeg ikke lige havde lyst til at genleve. Hvad like damn. Ja. Ja. Ja, okay. Jamen, så er det bare at komme ind på noget Premier League. Men inden det... Det er mig her. Jeg vil gerne... Det er rigtig hjertelig velkommen til Premier League med Kraus, Matt og JK. Hey. Nå, nice. Jamen, let's go. Come yes. on, der so. Er nemlig... Der er spillet en masse kamp. Jamen, der er bare en god shit at snakke om. Der er sket rigtig, rigtig mange ting. Føler sådan, der er tre kampe, der sådan virkelig er sådan valid. Vi kan pænt bok nederen, fordi vi er lidt begrænset på tid. Ja, yeah, true. Men... Game to game. Så er det. Skal vi komme i gang med det? Ja, yeah, yeah, lad os bare gøre det hurtigt. Aston Villa, Brighton, jeg sagde 3-1. Jeg sagde 2-2. Til Brighton? Ja. Yeah. Jeg havde også 2-1 til Brighton. Og den ender simpelthen 6-1. Okay, mens jeg lige gør det, så bliver jeg nødt til at putte den her til opladning. Godt. Wow, ja. Yeah. Det var... Det var fuldstændig sindssygt. Meget overraskende. Igen, lidt en naiv udgangspunkt for... kan man sige for Brighton, når man bliver kørt over på den måde. Yep. Men Villa var også bare kyniske, og Watkins slår sig for alvor igennem den her sæson. Skål med Chelsea. True. Men her, der var han bare all over the place. Yep. De taber midtbaneduellen. Douglas Luiz bosser den fuldstændig over på Brighton derinde. Igen viser den her sæson, der er han også bare for at vise sig på den helt store scene. Det var en af dem, jeg admor, vi ikke fik, da vi sad i Tyrkiet sidste år på deadline dag. Er det rigtigt? Vi virkelig gerne har haft ham, og jeg synes, han viser under Emery, hvor klasse han er. Men at de skal vinde 6-1, Det er imponerende, men ja. Brighton er sådan et hit or miss. Det er det. Men det er, fordi de også er ret naive nogle gange. Ja. Det er de. Er det rigtigt? De bliver meget sværere at predict lige pludselig. Ja, de tror meget på egen evne. Ja. Og det er også fair nok, fordi det gavner dem også i kampen på Old Trafford, hvor de smadrer United, fordi de bare ved, vi er bare bedre. Ja. Og de tænker sikkert det samme her, og så går det galt, og så bliver det ved med at gå galt, og så står der 6-1. Men det er også vildt, hvor hurtigt det gik for Brighton, fordi altså, så taber de deres første europæiske kamp. Vi slår mod Carabao-cupen, og så bliver de ydmyget af Aston Villa. Det er det. Så nu skal de virkelig også vise, for de står mentalt, for vi ved, hvor gode er de på banen. Det er der ikke tvivl om. Men den er den ydmygelse, og de er ude i Liga-Cupen, og de har også tabt til Athen. Og det er deres konkurrenter til europæiske pladser. Ja, det er det. Det er det nemlig. Det går nok. Går vi videre? Ja. Så slår Arsenal Bournemouth i en komfortabel sejr. Ja. Vinder 4-0. Og, gode vibes. Det var virkelig gode vibes, som der er nede på kysten i Bournemouth. Kai Havertz første mål. Det var det da. Skulle lige på tavlen. Ja. Kåre Kaj, som spiller en stille og rolig kamp, gør sig ikke vildt sådan, sætter ikke sig selv i problemer. Jeg synes, det ser bedre. Det ser lidt bedre. Han forstår mere og mere hans rolle nu, og sådan noget, men man kan godt se, der er stadig et stykke nu. Ja. Men igen, han er heller ikke travlt, og det har Arsenal heller ikke. Nej. Det er sådan, sæsonen den er lang, men nu kørte den stille og rolig hjem. Jeg havde 2-0. Det er pænt i sjænden for Matt og jeg. Vi havde begge 2-3-0. Ja. Og så Benjamin White, han skulle vi lige ødelægge. Skulle lige gøre det til 4-0. Lidt ødelægge til sidst. Det først. Men ja. Sådan kan det gå jo. Det kan det. Arsenal fik 2 straffespark, som igen, det er clear and obvious straffespark, men det er imponent nok, at vi har fået 5 nu den her sæson, tror jeg. Ja. Så også bare sige, den anden det lignede, at han bare trykker firkant, så han bare ind i Ødegård. Det er rigtigt. Ja, så har vi en lille overraskelse her, kan man vist godt tillade sig at sige. Luton slår simpelthen Everton 2-1, lige når man tror, at de er back, så viser det måske deres sande jeg, Everton, simpelthen. Det var det er sådan lidt... Så sådan lidt, man tænkte lige, okay, here we go, vandt et par kampe i streg. Lutens første sejr den af sæson, over nedrykningsstregen nu. Det er rigtigt. Imponerende. Jeg må indrømme, jeg havde 0-0. Jeg troede ikke på dem. Jeg havde 1-0 til Everton.
tænkte også, den tog de bare. Man havde 2-0 til Everton. Ja, især efter Brentford i sidste uge, så tænker jeg, nu må de da starte et eller andet. Nej. Ja, også fordi igen, det Luton, det bliver nærmest ikke lettere. Ja, det er kritisk, det er kritisk for Everton. De, bro, vi slog dem 3-0. De kommer altså til at ligge dernede, nummer 17-18-ish. Det bliver en lang sæson. Ja, igen. Om det gør det for, for Palace, har jeg min tvivl om. Men det kunne det godt for Manchester United, der simpelthen taber 1-0 hjemme. Det er så sygt, det kan blive ved. Der var drømme om en dansk scoring. Det fik de, men det var ikke Rasmus Højlund. Det var altså Joachim Andersen, der banker den op i nettaget. Virkelig godt sparket. Og en rød regnvejrsdag i Manchester. Godt sparket. Ja. Kongemål. Og sikke en sæson, Joachim Andersen har gang i. Og Palace, de har ikke rigtig fået SC i gang. Nej. Og de har mistet nogle profiler. Men det er altså... Det, alligevel, så kommer man ud og hiver sådan et resultat her hjem. Ja, jeg tror, det virker ikke til, nu vi havde også en, der kommenterede på vores podcast sidste uge, virker ikke til, der rigtig er nogen forventning til, det her, til det her Palace-projekt. Nej, han det skrev sådan... jo ind i Discord i hvert fald. Sådan, at, når du Discord, ja, at han var Palace-fan, og sådan, der var ikke rigtig nogen forventninger, og jeg kan ikke huske, hvad han ellers skrev. Jeg spurgte om han var tilfreds med Roy Hodgson, så sagde han, han var lidt ad over, at de måske ikke lige havde sat sig på et lidt større, eller sådan fremtidigt projekt, men man kunne heller ikke sige så meget til det lige nu. Nej. Fordi han gør sin ting. Efter afslutningen på sidste sæson, de kunne ikke bare gå ud og fyre ham. Også fordi sådan nogle beslutninger kan bare få konsekvenser. Nu kigger vi på Arsenal mod... De har haft et svært program, Bournemouth. Men de skulle aldrig skille sig af med Gary O'Neill. Fordi de ville spille med at køre med Arteola i stedet for, eller hvad fanden der hedder. Præcis. Men det er nemt at være bagklog, jo. Så, ja. United taber igen. Kritisk, der er en enkelt straffesparks appellering, hvor jeg faktisk synes, at det er den rigtige beslutning. Kommer bag ham og rammer hans arm. Og jeg tror også bare, jeg vil tænke, hvis det var mod mit hold, sådan, hvad skal han egentlig gøre? Men det er en mærkelig situation, at det han vender ryggen til. Ja, det er også det. Men det er jo bare sikkert det, han har lært. Det der med, at du kan ikke rigtig vende ryggen til Rashford. For det er så, hvis han har løbet den anden vej. Så du skal kigge på Rashford. Det kan være, nu kigger han, okay, bolden den kører den her bane, så skal jeg bare stå her, så burde vi være good. Så kan Rashford ikke få den. Det gjorde han heller ikke. Jeg tror bare, han tænkte, den kører nok ud til målspark. Og det har den også gjort. Men den rammer sig lige hans arm. Så jeg synes ikke, at det er straffe, og jeg ved ikke, hvad reglen siger. Det blev ikke fløjtet, men det betyder sgu ikke så meget. Nej, det betyder ikke nødvendigvis, at det er det, der er reglen. Tydeligvis ikke. Men det er kritisk for United, fordi Varane er vel også sådan, nogen er ved at være back. Men nu skal Martinez opereres. Så Martinez, ja, lige præcis. Altså sådan, så rører han noget. Men Mount tilbage. Mount is back, men Magnus igen, back. Han bliver så wasted nede på den der midtbaneplads. Ja, lige nu der, også fordi, at det Casemiro, han har brug for, det hjælp. Ja. Fordi han er slet ikke kommet i gang, men det kan vi sidde og sige hver uge. Så pretty much, ja. Lad os skåne United-fansene og hoppe videre til Newcastle, der får en lille sejr over Burnley. Ja, det var must win. Så det var must win. Ikke så meget mere at sige omkring dem jo. De får sejren, de kørte den hjem, jeg havde 2-0. Den endte 2-0, så det var fint. Jeg havde 3-0, jeg er ret sikker på. 4-1. Og jeg havde 2-1 til Newcastle. Du håber lige på Burnley kunne få en lille scoring. Men, det kunne de ikke, men selvom der er så lidt skade, og så Wilson ud og Boatman ude, så stepper Isak op. Og igen, de begynder de også at bygge lidt på med de der clean sheets der. Ja. West Ham, det var også bare must win. Ja. Hjemme mod Sheffield, og det blev det. Ja. Igen, Bone, sikkert en sæson, han har gang i, spiller, får skruet mål, som det er det, de håber, han kan. Jamen, de bare kommer, det er virkelig fedt at se, at de kommer så godt videre fra med sådan en stor spiller på deres hold. Og de har bare erstattet ham godt, og det kører der ud af. Ja. Meget imponerende. Ja. Også fordi det var 200 dage streg, de kom med. Det var godt nok til City og Liverpool, så bevares. Men altså, det, der, de drillede jo lidt Liverpool. Sådan, de gjorde det da. Scoring, og sådan noget. Altså, det ser sgu godt ud, Western. De har også bare fordi, igen, de er farlige på samtlige døde på, det er altid godt våben at have med Ward-Prowse jo. Og defensivt har det ikke været fremragende, men nu får de clean sheet. Så 2-1 sejr havde jeg. Ender 2-0. Ja, jeg havde 3-1 til West Ham. Og Matt, du havde kukket med 0-0. Også stabilt. Ja, Matt's cooking. Ja, jeg tænker, vi hiver 0 point i den næste. Manchester City. Jeg havde 4-0. Jeg tror, det var noget 3-0, 5-0, der var rundt omkring på bordet. Ja. Taber altså 2-1 til Wolverhampton. Yes. Ja, meget, meget overraskende. The Korean guy, han gjorde det onde ved Guardiolas tropper, mens Guardiola sig til for tilskuerrækkerne. Ja, det er definitionen af karma is the bitch. Det, var det kan man sige. Altså, alle spillere, ja, så er det selvfølgelig ham. Ja. Det er fuldstændig vildt, hvor stor en forskel der er med og uden Rodri. Ja, ja men jeg tror også, det man skal huske, det er også, altså det er ikke bare Rodri nu, fordi nu er det jo både Rodri og KDB. Ja. Så det er jo forskel uden de to. Selvfølgelig. Og så også, når man tænker på, hvor de var sidste år, der var det også Gündogan
og andre typer, ja, der havde stor indflydelse på deres kampe. Ja, ja. Så det går en ret interessant periode imod. Nu er det selvfølgelig ja. Rodri sidste karantænekamp nu, men selve programmet også for at sige, at de har nogle svære kampe, ja. Og de har været lige ved næsten, når der har været Sheffield og sådan noget, hvor de overlever. Her overlever de ikke. Nej. De taber 2-1 hjem. Og der må jeg så sige, der har jeg hørt, og det har jeg ikke set. Men der skulle også, hvis der også havde været diverse appeller. Kwangwee Chang skulle ske, hvis der har haft et rødt kort. Ja. Okay, det har jeg ikke set. Nej, det har jeg nemlig heller ikke. Jeg tror, det var eller andet gul. Jeg ved ikke, om jeg fik gule kamp. Ja, ja, andet gul. Men ja, i sidste ende, så lad spillet tale, fordi de har trods alt en vigtig kamp i weekend mod Arsenal. Og så skal vi se, hvad siger de så faktisk er lavet af, fordi alle har en off-day. True, og fedt at se Neto, han bare er, kommer på det niveau, som man alle troede, han ville være ja. Hele tiden. Ja, han bare så altid, når der kommer store skader ind på spillere, så ved man aldrig rigtigt, hvordan de slår tilbage. Nogen kommer slet ikke tilbage, men det Neto har gang i nu. Det er en fornøjelse. Ja, det er ja. Virkelig, virkelig, virkelig fedt. Det er det. Og det har han bare gjort hele sæsonen. Ja. Tottenham har også været ubesejret hele sæsonen. Det havde Liverpool altså også. Det sluttede for en af dem. Det var lige ved, at de begge to kunne holde Steven kørende. ja. Men der tænkte de, ved du hvad, Kraus, han skal have den point. Så serveret fra Joel Matip, eller Simon Cooper og Darren England i varerummet. Også dem. De var også point til Kraus. Jeg er ret sikker på, at jeg sagde 2-1 Liverpool. Du sagde 2-1 Liverpool. Og jeg sagde 2-2. Så jeg var tæt på 6 point, hvilket jeg havde virkelig godt kunne have brugt, men it is what it is. Altså, de der 18 point, det er sådan halvdelen af mine point, den her rundt. Det er bare, fuck, hvor gør det bare meget, og følte ikke sådan en matched week. Hvis 18 point er halvdelen, så har du fandme også haft en god runde. Well, this is really true. Ja. Det er en god rundt, trods alt, men alligevel. Ja, men true. Det var i sig selv en vanvittig kamp, og en god kamp, der desværre har taget helt forkert overskrifter, fordi at Liverpool jo straight up bliver robbed. Ja. De bliver snydt. Den er Luis Diaz, der er ikke det, der ligner offside. Og der er jo en miskommunikation i varerummet, der tænker, nå, der... Hvad siger, er der mål? Jamen, det er fedt, for der er ikke offside, så bare giv den. Ja. Nej, der er ikke mål. Nå, okay. Ja. Og så kan man ikke lige køre spillet 5 sekunder tilbage. Det er jo en katastrofe. Det er så vildt. Det er så vildt, fordi jeg vil gerne vide, hvornår har de opdaget det? Hvornår har de opdaget inde i varerummet? At være fluen på væggen i det varerum. Da det går op for dem. Hvorfor er de ikke oppe på midterlinjen? Ja. Vi gav mål. Hey, Tom. Tom, hvad sagde du, der var mål? Der er ikke mål, Tom. Hvad gør vi? Jeg forstår bare. Jeg må faktisk være ærlig at sige. Færdig nok, at man er nødt til at holde en linje med var, at der nogle gange bare kan gå ind, og nogle gange kan bare ikke. Fordi så kan vi jo sidde og have en kamp, hvor du går tilbage 10 minutter og siger, hov, der var faktisk det her, I get it. Men når det er en åbenlys menneskelig fejl, så forstår jeg faktisk ikke. Især men offside. For det er offside, det er enten eller. Ja, i stedet for at skille lede efter et frispark. Ja, præcis. Og der er ikke frispark der, men så kan vi lige finde en anden vinkel. Nej, der er en vinkel, der er offside. Bum. Jeg er ligeglad med, at spillet er sat i gang. Der var et indkast, der tog 35 sekunder eller sådan noget for afviklet. 10 sekunder senere. No chance. Jeg ved godt no chance. Der er lidt no chance. Det siger renerne. Men det kan da ikke passe, at det ikke kan tages tilbage der. For i det tidspunkt i varerummet, der har de tænkt, fuck. Ja, det er det. De kunne godt nå det bare lige hurtigt, sådan fløj, og så bare være sådan, det var ikke det, vi mente. Der er en fejl. Vi retter det. Ja. Det her, så havde der ikke været nogen problemer. Der har ikke været nogen problemer. Umuligt, det først var sådan, efterkamp, de fandt ud af det der, eller... Det har været lige efter, det er jeg så sikker på. Det er også, ja, det har været sekundet efter. Alle sagde det jo på Twitter. Ja, det var det, alle snakkede om, og hvad gør Sky Sport? Stilhed. Ingen nævner det. Det bliver ikke snakket om det. Jeg forstår det ikke, fordi fodbold, det er skabt af fansene. Mm. Der vil ikke være fodbold uden fans. True. Og når så giver fansene, alle kan se det, så bliver vi bare lavet, som om vi ikke er vigtige, som om vi ikke betyder noget. Ja, yeah, pretty much. Så, ja, stemme, det er sgu lige meget. Ja, det kan godt være, det ignorerer vi. Yeah. Så i det røde kort. Der var rødt kort. Nej, der var faktisk ikke rødt. Ups. Yeah. Så har vi fokus på det i stedet for det er sådan, det er en enten eller situation. Ja. Fordi det var så også fucked. Det var også fucked. Det røde kort til Curtis Jones. Det direkte røde kort. Det direkte røde. Ja. Det er altid nederen at se, at de første, de viser ham, det er et fucking stille billede. Ja. Lad nu være med stille billeder. Det dumt ud jo. Fordi så ligner alle taklinger et rødt kort. Ja. Fordi fodbold bliver ikke spillet i slow motion. Enig. Men det er den der, træder på bolden, træder ind over bolden, og rammer benet. Jeg synes ikke, det er rødt. Det, jo mere jeg ser den, synes jeg det faktisk heller ikke, fordi... Nej. Hvad fanden skal han egentlig gøre? Det er det, jeg synes, det er sådan, hvis man selv spiller fodbold også, ikke? Fordi der var fra en VAR-episode, som Superligaen er begyndt at lave, eller Viaplay, som er faktisk fucking fedt, hvor en af dommerne, og det er mega godt dommerarbejde, sådan kæmpe ros for det, der er AGF-Lyngby-situation, hvor en AGF-spiller tager bolden med hånden herude, helt herude, så vil man jo instant tænke sådan, der er stoffe. Dommeren husker bare at putte noget kontekst i, og han begynder lige pludselig at sige sådan, har han selv taget den arm ud, eller er det Bjelland fra Lyngby, der strækker arm ud, da de står og opdækker hinanden? Mm.
Og han finder så ud af på klippet, da de zoomer ind og ser nogle slow motion replay og alt det der. Det er faktisk Bjelland, der tager arm ud. Så hvad skal AGF-spilleren overhovedet gøre, når du er herude, når han bliver holdt sådan? Men får du et stillbillede? Hvad laver den derude? Bum. Lige præcis. Og han vælger jo så faktisk at gå mod det, fordi han blev kaldt ud til varmer. Normalt så vil man jo sige, nå, så bliver der straffe. Men han går imod den og siger, der er ikke noget. Sygt nej. Og han har fået så meget ros for det. Respekt, og jeg tror faktisk, han havde en episode igen her i weekenden, hvor han også har fået sindssygt meget ros. Jeg mener, han havde noget med Carlsen eller sådan noget. Ja. At han skulle være en god dommer og foretage sådan beslutninger. Hold hovedet koldt. Ja. Det kan de ikke i Premier League. Nej. Det de kan. Det er det, de tager hvad? Dubai eller Saudi og dømmer 2 dage inden. Ja, det er rigtigt nok. Det føler jeg også godt. Jeg vil sige, i forhold til den her Curtis Jones situation, det er sådan lidt, jeg føler, at man godt kan se, at hans intention er, jeg vil gerne rundt om bolden, tage den med indersiden, og så prøve at komme forbi Bissouma. Og det, der så sker i situationen, det er, at da Curtis Jones, altså for bolden er lige her, jeg skal ramme den her, så rammer Bissouma lidt af bolden, han rammer lidt af bolden, glider over og rammer ind. Og i fodboldloven, der står der, at hvis du kommer med unødvendig kraft hen på en spiller, så skal det give et rødt kort, om du rammer bolden af vej. Problemet er bare her, jeg synes ikke, at Curtis Jones kommer med unødvendig kraft. Jeg føler oprigtigt, at han går ind, og har en intention om, at jeg skal tage bolden med indersiden. Det er ikke engang sådan, at han kommer med dupperne sådan her. Det er fordi, han glider videre over bolden, som gør, den rammer ind på anklen. Og let's be real, Bissouma har spillet 90 minutter. Så det er jo ikke, fordi han brækker en fucking ankel eller et eller andet. Hvis han brækker Mørens, ankel, Mørens, han tager, han brækker benet. Mørens, han var helt op at køre. Altså sådan, det er bare sådan, jeg synes ikke, der er rødt. Jeg synes, hvis man lige bruger fodboldhjernen og selv og spiller fodbold og så videre, så kan man jo godt tydeligt se, at det er jo ikke, han vil ikke engang prøve at tackle bolden med dupperne. Det ender bare sådan, fordi han prøver at tage den med indersiden, og så glider over. Fra bolden. Og så er det bare naturligt som krop, at du vil prøve at gå ned og få noget balance, og så er Bissoumas ben der. Altså sådan. Ja, det er en hel situation, og jeg er fuldstændig enig. Jeg sad og sagde det på watchalongen, at jeg synes, det var meget hårdt dømt at give ham rødt. For det er den der klassiske situation med, grunden til, at jeg sagde, at jeg var enig med det, det var fordi, det var den linje, der blev lagt. Marlo Gustu fik rødt kort også for en. Ikke helt samme situation, men lidt lignende situation. Og der var sådan, at prøv at høre, hvis det er den linje, der er belagt, så er de det mindste consistent omkring det. Så kan man tage den op, om det skal ændres. Sådan er det så. Men jeg synes også, at det var sådan en, hvor den ser slem ud, fordi han gør sådan. Men der er hverken nogen dårlig intention. Der er ikke noget hård kraft, som du siger. Jeg synes bare, det er sådan en, hvor det er uheldigt, så siger man, det kan ske videre. Mm. Det er bare sådan, jeg har det. Straffes for. Men jeg ved, der er nogen, der vil sidde derude og være uenige, og det er også helt fair. Men det er bare sådan, jeg så situationen, og var sådan lidt, det er ikke engang det, han mente med at komme med dupperne først. Det er bare sådan, at den ender, fordi bolden bliver ramt, og han glider over den, og så sker det der. Ja. Og det føler jeg fandme er menneskeligt. Ja. Ja. Og det satte lidt en tone for kampen, fordi så er Liverpool lige ligesom i undertallet, og så får man et mål, der nu leder altså fuldstændig forkert for offside, og så tænker man også, hvad mere kan gå galt? Jamen, listen. De har en omstilling. Og Shota løber, 2 meter bag Udogi. Yeah. Og så man har set før, den mindste afretning, så kan du godt lige løbe. Altså, hvis jeg får et skub her, så kan jeg rette herind, og så kan jeg ramme mit eget ben. Yeah. Men der er ikke på noget tidspunkt, jeg kan simpelthen ikke se, at Shota rammer Udogi. Det ligner fuldstændig, at Udogi bare løber ind i sit eget ben. Yeah. Måske velvidende om, at Shota er bag ham. Det er jo også noget, man selvfølgelig kan gøre. Jeg har set en slow motion, hvor han bliver ramt. Men så bliver han rent faktisk ramt af Shota. Han bliver ramt, og så i løbet falder. Okay. Men han får sin fod ind på sin egen fod og mister balance eller whatever, men Shota rammer ham. Altså jeg synes det er et fair gult kort faktisk. Okay, det synes jeg. Så kan vi så bare lige spole episoden 5 sekunder længere hen. Meget kort længere. Fordi så jamen, jeg tror ikke det er det, jeg tænker på. Nå, okay. Fordi vi snakker 1 2 3 sekunder. Nå, okay. For hvad gør Udogi? Han appellerer for gult kort? Ah, det er rigtigt. Udogi, han har så gult i forvejen. Ja. Det skal give en rød billet. Ja. Hvis man holder linjen i forhold til jeg kunne komme med 30 eksempler for den her sæson, hvor spillerne virker så uforstående sådan, hvorfor er gult? Nicolas Jackson, nu skal du høre. Det er fordi, du appellerer for gult kort. Fordi du er dum. Det må du ikke. Det er nye regler. Okay, fair. Gør det bare sammen næste kamp. Men det er sådan en anden ting. Ja. Det er reglen. Han er gult. Smid ham ud. Det kan godt være, at han har sikkert fået det, hvis han ikke havde haft gult. Og det havde han. Og det tror jeg også er rigtigt, han havde. Ja, det er det, der nogle gange irriterer mig. Det der, dommerne er altid bange for at give det andet gul. Men hvis det står i loven, så er den faktisk ikke så meget længere. Nej. Det er bare ærgerligt. Fordi Sjørsas andet gul kort står i loven. Det er et gul kort. Præcis. Der var han ikke bange for at give det. Præcis. Det er så mærkeligt, hvis han ikke gjorde. Ja, Sjørsas andet gul kort, det føler jeg ikke nogen, der kan diskutere. Det er totalt dumt. Ja, det er bare idiotisk. Altså, den er ikke længere. Men jeg tænkte han ikke. Det må man bare sige. Og jeg føler også bare, alle klubber har vel haft så et form for meeting med dommerne, hvor de nok har fået alt det her at vide, så de burde også bare vide, når du gør sådan her. Ja, spillerne skal da være briefet, og hvis de kan overholde det, så er det bare ærgerligt. Det ærger mig også lidt, fordi jeg synes faktisk, det har været fedt at se mange tiltag. Også det her med, at du ikke må stå foran bolden, hvis de tager et frispark. Du må ikke sparke bolden væk og sådan noget. Stirling gjorde det i går mod Fulham.
kæmpe idiot, får guldkort. Helt fair. Ja. Indkaster tager for lang tid. Og... Ja. Jeg kan faktisk godt lide ændringerne. Jeg synes, det er fint. Ja, og, det, og der men, har der jo været en rød tråd, vil jeg så sige. Jamen, jeg synes alligevel bare, at der er nogle gange, hvor jeg vil ønske, at dommerne var lidt mere sådan, altså var lidt hårdere omkring det. Mm. Så man bare sige, fordi der, nogle gange så er det lidt den der sådan om kampens kontekster, og at vi lader lige slippe den her gang. Jeg synes, de skal være, blive ved med, ligesom med Udogi, bare sige, fucking ærgerligt. Ja. Farvel og tak. Ja, fordi det har også sat et statement at være sådan, okay, fuck, vi skal ikke gøre det. Nej, det skulle man jo tro i hvert fald. Ja. Så det er jo, jeg synes, der er nogle gange, hvor den lige glipper. Og det ærger mig, fordi det er ofte i starten af kampene. Ja. Det er sådan, i starten, det, der må du godt lige sparke bolden 10-15 meter væk. Det gør ikke så meget. Vi skal ikke ødelægge kampen med guldkort. Men hvis det er overtiden, og det jagtende hold, de har et frispark, og lige prikker den 2 cm væk, så er du godt for guldkort. Yes. Fordi du skal alligevel forsvare. Ja, alligevel foran, så er det okay lige til et gult. Det er sådan, det føles nogle gange. Ja, det er lidt ærgerligt. Det er sgu lidt ærgerligt. Og hvad er der ellers mere i forhold til dumme ting for kampen? Er der mere? Det er synd, altså kampen i sig selv var jo fin. Men vi sidder og leder efter den ene kendelse efter den anden. Yeah. Men hvad, han er jo også en lortedommer generelt, Cooper. Hvorfor skulle han have den kamp? Er det Cooper noget? Er det ikke? Er det Simon Hooper? Cooper? Er det Hooper? Det var ikke Simon Hooper, Cooper, ja, whatever. Ja, der er flere, der hedder Hooper. Han er sådan håbløs dommer. Ja. Man skal aldrig have den kamp til at starte med. Nej. True. Så ja, jeg ved, jeg har ikke nogen løsning på alt det her. For de er jo lort. De bliver ikke bedre. Det er der er et regelsæt, som ikke bliver håndholdt. Ja, ja. Ikke fordi reglerne nødvendigvis er lort. Men det er trygheden fra FA eller Premier League, eller hvad man kalder det, der gør, at de stadig er der. Altså, ja, fordi hvad er konsekvensen? Undskyld. Ja. Nå, okay. Og jeg føler også, altså, Jamie Carragher også var ude at sige, at man selvfølgelig heller ikke skal undervurdere et undskyld. Altså et undskyld kan også have en værdi, men problemet er bare, at siden vi har fået VAR implementeret, eller hvad man kalder det, der er kommet, jeg tror, jeg hører på P. eller så, Jonsson har sagt, fordi jeg så en tweet med folk, der havde lavet en thread med alle undskyldninger, de har lavet. Der er kommet 12 undskyldninger, siden VAR er blevet involveret, som så er på, hvad, 3 eller 4 år. Det var faktisk lige præcis det tweet, jeg gerne ville finde. Ja. Jeg kan huske, at 12 undskyldninger. Altså sådan, det må bare ikke ske. Sådan, det her, det skal ikke være en undskyldning. Det skal simpelthen ikke være, at du glemmer at tage en linje eller et eller andet. Det må bare ikke ske. Også fordi, er det ikke noget med, at der er en VAR-dommer, men der er også en assistant VAR-dommer. Nå, det. Men hvordan fanden kan så mange... Du har vidt et job, og det der med alle andre kunne se det, så hvordan fanden dem, der faktisk står for det og får penge for det, ikke kan se det? Ja. Det er fuldstændig vanvittigt, faktisk, når man virkelig tænker over det. Det er meget større, end man måske lige tror. Og også bare fordi, der er så mange penge på spil, jo. Ja, det er det. Ja. Det var den største kamp. Det var den største kamp, der var den uge. Ja. Og den, som om den bare... Ellebælle, du dømmer den, du får VAR ting. Det er virkelig bare... Ja. Det kan godt være, I lige har været ude på en rejse i 40 timer, for 48 timer siden, men... Det er sgu lige meget, I tager bare kampen. Ja, det er så mange, det er som om, det ikke får den respekt, det fortjener. Og så samtidig med det der med, at du ved, at FA, de har Sky Sport rundt om lillefingeren og sådan noget, så det er også bare, I skal også bare være stille omkring det, for det skal ikke have den der dårlige omtale. Og... Der er meget magtmisbrug, tror jeg også. Ja. Jeg bare lige for at komme med det officielt, så er det 14. 14 stykker. 14 stykker. Og faktisk, fordi den er jo ikke helt lukket der, Liverpool har jo været ude og lavet statement omkring det, hvor de først og fremmest siger, at selvfølgelig det er noget fucking bullshit og sådan noget, der er meget pænt sagt. Mm. Men de ender jo et eller andet med, sådan at de vil, jeg kan huske, hvordan de beskriver det, men noget med, at de vil prøve se muligheder for at gøre et eller andet. Og der har jeg det sgu sådan lidt fucking fair. Ja. Ingen gang, fordi jeg tænker, at det skal spilles om eller sådan noget, men der er nødt til at ske et eller andet med, at nogle klubber simpelthen går sammen og siger, at det her, det kan ikke fortsætte. Fordi alle klubber er blevet fucked af det. Vi er blevet fucked af det. Arsenal er blevet fucked af det. City. Liverpool. Ja. Der er ikke en eneste klub, der ikke er blevet fucked af en anden beslutning. Men så kan man også sige, skulle klubberne så måske ikke have sagt ja til semi-automatic, eller auto-automatic. Det er det, jeg ikke ved. Er det klubberne, der har... Det er klubberne, der har sagt nej til den automatiske offside. Det er jo så fucked up. Yeah. Det er jo så også fucked up, fordi den har jo literally bare sagt, de har sagt ikke offside. Videre. Men det, jeg tror ikke, det havde så meget den situation, fordi de netop troede, det var noget andet. Det var bare en misforståelse. Ja, det er jo det. Fordi de havde jo slet ikke behov for at tegne streger. Nej, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Ja, du kunne lige se den. Men ja, det er rigtigt. Det er sindssygt. Det er også bare fordi, det er næste kamp, vi kommer ind på. Men den næste kamp... Det skal samme skete igen. Bliv Brentford fucking snydt, bro. How? Altså. Det giver ikke mening. Eller det gør det jo, fordi vi ved, de er lort. Ja. Altså, men det burde de ikke være. Flyt fokus væk. Ja. Fodboldspillet, Tottenham, de tager sejren, og Liverpool går fra med, jeg tror, altså bevares, man har tabt, men jeg tror, de kan tage så meget med. Det er sådan en indsats, man virkelig kan være stolt af. Ja. Man føler, alt går mod dig, men det er sådan, det er sgu i orden. Og Tottenham, de har fået 3 point, så de er jo pisse ligeglade. De har endnu noget momentum, der bygger på. Ja. Så de to hold forlader faktisk. Liverpool har ikke pointene, men jeg tror, de er meget godt tilfreds.
Yeah. Det er fandme synd, altså, fordi sådan, hvis man sætter det ind i perspektiv, at ens hold sådan 9 mand nede, og man virkelig bare prøver at køre den hjem, og sådan, den her, den skal sgu bare overstå sig, så i sidste minut, sidste sekund, så er det ens egen centerback, som har spillet en god kamp, bare lige pløkker den ind i mål. Ja, man så virkelig, ja, så synd. Ja, det var peak life for Liverpool, men også peak for Tottenham der, for fanden. Det er jo anden gang i den her sæson, allerede nu, de scorer i sådan sidste sekund. Ja, det er det. Mod Sheffield også. Så de kører på, og de får sejren. Ikke deres mest velspillende kamp, og, men det er lidt vildt det der med, igen med næste kamp også, du kan bare ikke, jeg nævnte det sidste du også, du kan ikke spille i overtale i Premier League den her sæson. Nej, det giver ikke nogen fordel. Hvis du er overtale, så som om du stopper med tryhard, eller de andre tryharder endnu mere, eller et eller andet. Yeah. Det er i hvert fald svært at bryde ned, og du er de 2 mand i overtale. Og du sad nærmest og tænkte, altså Liverpool, de er ikke meget sværere defensivt. De er nærmest forstærket, for nu er du bare alle mand bag bolden. Ja, det er jo det. Og Tottenham skabte jo intet. Nej, det gør det ikke. Ja. Så godt, man tip kan dukke op. Så, ja, yeah, fed match of the week. Desværre. Det var en fed kamp. Desværre overskriftet. Desværre lidt forkert. Forkert, ja. Så har vi Forest Brentford. Eneste søndagskamp. Som om der ikke var nok ældst den her weekend i forvejen. Så var det en katastrofe. Ja. Ja. Og ja, dommeren, altså igen, straffer Visa simpelthen for at blive, eller ikke blive på benene, men for at jagt, jo han bliver også på benene, men egentlig rejser op igen og jagtbolden, og så bliver der ikke dømt straffespark, selvom Matt Turner tydeligt nedlægger ham. Mm. Altså det er jo åbenlyst fejl, det er så skal han bare ligge sig ned. Ja. Må tænke, hvis han kunne rejse op og sparke den, det må han ikke. Han skal ligge sådan ned for at kunne få straffesparket. Ja, det er wild. Ja, du skal ligge, og du skal tage dig til benet, du skal sige, du har ondt, og ligge og skrige og sådan noget der. Men selv det burde jo ikke være, fordi selv hvis dommeren måske kigger på det fra sin vinkel, og siger, hvor han rejser op, så er det ikke så slemt, så er der jo et barrum, der lige kan kigge på Matt Turner, der basically sparker ham ned. Det burde jo give et straffespark. Men sådan skal det ikke være. Sådan skal det ikke være. Tværtimod. Men jeg vil jo sige, jeg havde 1-1 i den kamp. Come on, 9 point. Du havde 2-0 til Forest, Matt. Ja, shut the fuck up. Vi behøver ikke nævne mine resultater, faktisk. Nej, okay. Jeg fik sådan 12 point. Yeah, well, nice. Nå, men jeg havde heldigvis også 1-1, så jeg var også fint tilfreds. Indsygt. Også fordi jeg havde MBMO på bænken på min fantasy, og han har nok sparket det drabspark. Så, okay. Vi lever noget af det. Ja. Men, sidste kamp, Pochettino, Mudrik, det hele, lever sig noget af det as well. Chelsea tager en 2-0 sejr. Kraus er fan igen. Hell yeah. Trøjen er på. We back. Smilet er fremme. Twitter er igen kørende. Twitter gamer, det er, jeg har savnet det. Jeg kan jo ikke tale på Twitter lige pæske, fordi det er så shit. Du er lidt ligesom Madsen, sådan. Kommer tilbage efter ny sæson. Sådan. Præcis. Ja, nu er vi tilbage på Twitter-granden. Ja, men hvad så, Kraus? Det var mudryk i gang. Det var fint. Ja, det var sådan virkelig en det var sådan en kamp, hvor jeg følte alt, der skete, det var sådan lidt bare en forløsning. Mudrik scorer, vores angriber scorer, vi holder clean sheet, alle de der ting. Ja, det var en fornøjelse at se i går. Jeg synes, det må også bare sige, han bærer også anforbindet med stil, Conor Gallagher. Respekt for den indsats. Ja. Også når hans navn bliver sunget, så løber han bare endnu mere. Ja, ja, det. Det driver han meget på. Så det var fedt at se. Jeg synes, Caicedo spiller en fantastisk kamp. Helt enig. Enig? Ja. Generelt, altså, I sikre, der var ikke rigtig tvivl. Det var lidt overraskende for mit vedkommende at se på, at I var så meget bedre end Fulham, for det havde jeg ikke forventet. Nej, det ikke mig. Det havde jeg virkelig ikke set. Men også fordi de har så dygtige en spiller ind på midten, ja, der ofte bare kan dominere den i par linjer. Ja. Skræmme folk. I var ikke skræmt. I kørte på. Ja. Det ikke, der er kun et shaky moment med Sanchez der, hvor han var ved at give den ud. Der fik jeg en lille kriller. Ja. Hvor der var sådan lidt akavet. Og så vil jeg sige, at Fulham skal have rekord, synes jeg. Det er så unødvendigt. Så unødvendigt. Jeg kan ikke forstå, at den ikke giver rødt. Nej. Han svinger armen ind på Silva. Ja. Hvad skal der ske? Ja, det er dumt. Det er i hvert fald dumt og unødvendigt. Ja, men, det er det. Jamen, jeg forstår ikke, han fik rødt. Men alt i alt var det bare fucking fedt. Seriøst, bro, Mudrik, han scorer. Det er lang tid siden, jeg jublede generelt over et mål, for at være helt ærlig. Bare spørg Domino's. Det gør det ekstra fedt, at Domino's laver den der ude foran Craven Cottage med, vi har solgt 10 millioner pizzaer. Get in the fucking bin, mate. Ja. Der er ikke meget at komme efter her. Seriøst, at Mudrik, han scorer, rejser mig op fra sofaen og bare råber, Mudrik, Mudrik, Mudrik. Ikke helt mærke. Fuck, jeg var bare køre. Det var så fedt. Nice. Jeg savnede den feeling omkring det. Og det har nok også været lidt det, der har bidraget til, to be honest, vi var inde på det tidligere med, at jeg ikke ser så meget fodbold længere. Jeg tror et eller andet sted også, det har lidt at gøre med, at Chelsea bare har været shit, så det er bare sådan, at man er bare lidt depressed omkring det hele. Det er fair. Jeg vil sige, jeg blev glad. Jeg blev rigtig glad. Jeg kunne fandme godt unde ham det. Ja. Det er han er sgu en fin fyr, der arbejder for det. Ja.
Han er bare lidt underlig. Han er lidt underlig. Ja, han er bare lidt underlig. Men jeg stiller det, selvom man ved, hvor mange, altså sammen med Sancho og sådan noget, hvis han kommer tilbage og får succes, ja. Jeg vil kunne unde dem det. Det jeg ved, fodbold, det er bare det værste, i, altså i forhold til, så vi også nede i Nice og så videre. Ja. Det mentale i fodbold, det, kan, det er virkelig ikke noget, man skal fuck med. Nej. Så at se Modric få den forløsning, og holdkammeraternes glæde, sammen med Havertz og sådan noget, ja. Altså, så fedt. Ja. Så, også bare, at han er en god fodboldspiller. Ja. Og sådan, jeg kan huske, jeg så en Twitter-video for ikke så lang tid siden, hvor der var nogle Arsenal-fans, der gik hen til ham, hvor han sad i en bil. Eller det sidder godt. Hvor, ja. Hvor de netop sagde nogle lidt sådan, prikkede lidt til ham, hvor man godt kunne se, sådan, han havde det ikke så fedt med det, hvor de så sagde sådan, you shine soon, eller et eller andet, hvor han så var sådan, hope-agtig, eller sådan et eller andet. Altså, man kunne se det på hans ansigt, han var sådan, det blev han lidt glad for. Ja, han blev det. Altså, man kunne godt mærke, at det havde skulle ramt ham lidt, og det forstår jeg også godt. Så, jo, jeg havde det sgu heller ikke dumt med Modric. Jeg tænkte sådan, pis, agtig, sådan, altså det for helvede. Ja. Stadig efter Havertz stod, så ill. Men ah, fuck's sake. Damn, der kom min sandwich igen. Det er typisk. Ja, det er rigtigt. Du, ja, kunne du ikke lige, fuck man, du, ja, kan ikke lade være. Men jeg siger også bare, det var, som sagt, Havertz, det var september. Modric er oktober. Vi møder City, så er der landsholdspause. Hvis vi ikke scorer mod City, så kan vi legit sige, at Havertz har scoret flere Premier League-mål end Arsenal indtil sådan den 21. Havertz har scoret hvad? Nej, at Modric har scoret, sorry. Og flere mål end Arsenal indtil den 21. hvis vi ikke scorer mod City. Fordi vi har ikke spillet i oktober. Og næste kamp med City, så er der landsholdspause. Det er fandme lang tid, man kan have sådan en hunderet. Come on! We will be there. Please. Også vi møder Burnley. Så altså næste kamp, så vi kunne oprigtigt gå ud og han kunne gøre det igen. Og lave. Men en ting, der, jeg er glad for Pochettino endelig at anse, fordi det synes jeg i hvert fald, jeg også ofte har sagt, vi alle har nok sagt det sådan, ja, at i det mindste får Modric nu et run af kampe. Ja, altså sådan, han starter inden, det er sådan, ved jeg ikke om skade, som gjorde, at han gik ud i pausen. Eller ja, jeg er meget spændt på, hvad der sker. Det var skade. Ja, ja, okay, fair. Fordi det var tredje kamp i streg, han startede. Ja. Og nu scorer han. Ja. Nu skal det jo bare keep going. Jamen, holder det, det er så spurgt i så lang tid. Bare sådan, vi kan ikke bedømme ham på, når han kommer ind og får 20 minutter indhop hver kamp. Hvad fuck kan han gøre? Ja. Specielt i en kamp, hvor vi spiller shit. Altså nu får han lov til bare at starte, og han har været, jeg synes, han har været en af vores bedre. Han har været en lys på, når det i hver kamp. Mm. Og ja, men jeg sjov nok selvfølgelig, jeg er også fan, men jeg har set hans mål også flere gange i dag, og bare se ham smile, når han scorer. Der er den der vinkel, hvor man kan se Enzo og Caicedo løbe hen og krammer og sådan noget. Fuck, hvor er det bare det, vi har brug for. Ja. Som sagt, Brody, der scorer lige bagefter, dræber lidt kampen med, der er det fint for mig. Ja, det er meget godt. Og som I var inde på, Gallagher, at han, vi er i 93-20 minutter eller sådan noget, og han jagter en bold på midten af banen, helt op til feltet, altså til deres felt. Han var min man of the match. 100%, kan jeg sige, du var også et godt shout. Så det var bare fedt, at alt fungerede for en gangs skyld. Nu så jeg så ikke, du skrev i går, der var den der Brody-chance. Jeg tændte kampen efter sådan 3-4 minutter. Ja, det var wild. Der tænkte jeg bare, nej, for det er en bike brug for. Jeg er så glad for, at jeg ikke så den, fordi jeg tror virkelig, at jeg har siddet med frisk næsten, og here we go igen. Ja, nemlig. Så jeg kom ind til med et frisk mindset, og det var fedt. Jeg følte, der var en anden pointe omkring det, men det ved jeg egentlig ikke. Jeg synes faktisk bare, det var fedt. Tingene fungerede for en gangs skyld. Helt fedt. Og dejlig weekend for dem, der havde sådan Havertz og Modric og sådan nogen, der lige havde behov for det. Ja. Og fik smilene frem på læberne her. Jeg havde 1-0 til det, så jeg havde jo lidt ret. Lidt lucky. Jeg havde 1-1, så jeg fik et enkelt point for 2-0. Og wow, jeg havde 0-0. Jeg troede ikke på os. Jeg troede, vi clean sheet. Ja. Men igen, Kraus, nu er det tid til predict jo. Det er det da. Se, om du tror på jer. Kan I back-to-back sejre for første gang i næsten 2023? Det ved jeg ikke. Nej, vi havde under Potter, der med Dortmund og Leeds. Så to Premier League. Okay, nice, super. Nu må vi se, hvad jeg må lytte tilbage til det her, så må jeg sige mine ting nu. Yes, vi kører, og vi prøver at speedrun den så godt som muligt. Fordi vi har, jeg har faktisk ikke styr på, hvilke dage det er. Jeg siger bare kampene. Vi har Luton, der tager imod Tottenham. Yes. Oh, wow. Om det er en tidlig lørdagskamp, eller hvad det er, går ud fra. Jeg ved ikke, om der er fredagskamp. Luton tager imod Tottenham, det er en tidlig lørdagskamp. Okay. Jamen, det er jo her, Tottenham, de bare igen skal køre på. Nu har de fået nogle momentum og så videre. Så skal man ikke dumme sig mod Luton, ligesom Everton for eksempel. Jeg er enig. Så kører hjem. Jeg siger 2-0 Tottenham. Jeg tror, den bliver lidt tough. Sådan, jeg tror nok, Luton nok skal give kamp til starten, når det trods alt er på hjemmebane. Men så igen, jeg tror nok, de lige når de får et mål, så boom. Ja, okay. Det er også lidt, jeg går også 3-0 vejen. Ja, jeg siger også 3-0 Tottenham. Så har vi Burnley. Chelsea, du kan få lov at starte derovre. Tænker, der er selvtillid, og Burnley, de er jo, well, de er ikke selvtillid. De er under Luton. Det er også lidt det. Yep, og et eller andet sted sådan, nu føler jeg lige, det var så godt med alle de spillere, der kom i gang. Hvis der er lidt med skaderne, hvad sker der der? Modric, er han ude? Ja, det er det. Kan jeg se, du humpede lidt ud i går? Jeg lige faktisk set på Twitter, at Chilwell er ude indtil december. Okay. Wow. Så det blev jo fantastisk. Jeg burde nok sælge dem på FPL. Ja, god idé. Men så er det godt, at vi har Kurella til at cook på højre bakken. Så come on.
Ja. Honestly, jeg føler mig for en gang skyld meget confident. Det er farligt nogle gange. Ja, det er det nemlig. Men, men det er rart nok, egentlig. Ja, det er en god følelse også. Jeg rider lidt på bølgen, jeg for en gang skyld. Man også kan nå rent faktisk se frem til kampen. Ja, lige præcis. Så jeg går med, jeg siger sgu 2-0 igen. 2-0 Chelsea. Jamen, det er nede. Jeg går lidt samme vej, tænker jeg. Ja. Det havde jeg også tænkt mig. Robert Sanchez med en clean sheet, han er den Premier League keeper med flest clean sheets den her sæson. Er ikke alene om det? Er det ikke bare, at der ikke er flere? Jo, jo. Ja. jeg siger 2-1 Chelsea. Jeg kan bare ikke se Burnley score. Ja. Jeg tror bare, lidt hjemmebane, sådan lidt. Okay, hvem scorer for Burnley? Jeg kan bruge Larsen. Eller no. Jeg kender ikke andre navn. Jeg skulle også sige, kunne du nævne en spiller? Jeg bliver nødt til at gå 2-0. Så går jeg heller ikke. No. Men Burnley er vildt lort. Det er derfor jeg går med jer. Det er ikke fordi jeg rater jer ret højt. Rolle. Tror du Modric scorer igen? Nej. Jeg tror han scorer igen, hvis han ikke er skadet. Ja, okay. Jeg går også med den. Han har det varmt nu. Nej, jeg tror på Brody og Colwell. Sygt nok. Ja. Nå, så har vi Everton mod Bournemouth. Det, ja. Det er vigtigt for begge to det her. Det er det virkelig. De to holder virkelig ikke. De begge to ligger og roder, og de er faktisk begge to under stregen. Nej, undskyld. Everton er ikke under stregen. Er de ikke? Nej, de er faktisk et point over Bournemouth. Nå, for sagde den det. Så. Ja, Bournemouth, de har vel ikke engang de vundet Premier League. De har ikke vundet en kamp, og de har ikke vundet de 11-12 kampe endnu. Og det kører ikke, men deres kampprogram er sindssygt. Altså, de har virkelig haft nogle svære kampe. Goddamn. Det er et fucking point mod os. Ja, det er worth it, true. Jeg siger 3-0 Everton. Jeg siger 1-1. Ja, så går jeg med. Jo, jeg er tættere på Bournemouth end Everton. Det er jeg også. Hvad? Men jeg igen, jeg har bare sådan, de er svært at predict med det der Brentford og så videre, så ved jeg ikke hvorfor, så har jeg bare en feeling af, at ja. Nu går de bare ud og smider. Så kugger din masterclass. Ja, ja. Fuck it, jeg siger 1-0 Everton. Det er hjemmebane. Det trækker dem lidt op, Mark. Det trækker dem lidt op. Nu er også på hjemmebane, det er Fulham, der får besøg af Sheffield United. Yes. Som, ja igen, nu skal Fulham jo skal vise mere, end de gjorde i går. Men igen, målene, de kommer ikke fra Jimenez. Nej, det gør det. Det gør de simpelthen ikke. Så jeg går med en stille og rolig 1-0 sejr til Fulham. Men jeg vil faktisk sige, jeg rater faktisk Carlos Vinicius. Altså jeg synes også i går, han var deres eneste farlige spiller, da han kom ind. Han har faktisk et par okay chancer, han godt kunne få mere ud af. Ja, men som han også skulle have haft mere ud af. Ja, det er altså, der er et hovedstød, hvor man tænker, den hvor ikke. Altså han ramte nærmest ikke. Ja, præcis. True. Jeg siger også 1-0 Fulham. De plejer altid bare lige at skulle svede det igennem. Så siger jeg 2-0. Så har vi United på hjemmebane, der tager imod Brentford, der er begyndt at blive lidt shaky efter Rico Henrys sæson sluttende skade. Mm. Ivan Toney er selvfølgelig heller ikke tilbage, og Mbemor viser, laver ikke så mange mål PT. Nej. Og United vinder ikke så mange kamp PT. Nej. Men kan ikke godt lave mål. Det gør det ikke i weekenden. Nej, og det, det er jo selv på hjemmebane, de taber jo United, så altså, det er sådan lidt. Det er ikke engang, fordi man tænker, de. Jeg tror rigtigt, det er ikke en hjemmebane, eller det er ikke en fordel lige PT at være på hjemmebane. Ikke hvis du er i krise. Nej. Og nu må vi se, nu har de selvfølgelig også en Champions League her, de har mødt Galler. Kan være, det vandt den. Det vil man næsten håbe på dem. Det har de højst nylig. Måske kan give lidt der hjemme Brentford lige nu. Det er særligt, hvor er den svær. Det er to der faktisk er virkelig svært for os i PT. Ja. Jeg føler alligevel, at United, de skal jo nok stadig finde nogle kampe, og de skal nok. Altså, jeg føler egentlig sådan, nu har jeg kun set highlights, men de kommer jo også frem til chancer mod Palace. Ikke sådan store, store chancer, men de har stadig noget. Jeg siger 2-0 United. Lidt der er jeg også ligger, men nej, ved du, så går jeg bare. Du siger 2-0, ikke også? Ja. Ja, så går jeg med 2-1. Jeg siger 1-1. Okay, fair. Så skal vi til Crystal Palace. De får besøg af Forest. En af de kampe, vi nok heller ikke kommer til at gå meget dybt med næste uge, hvis det er nogen 16 kamp sammen med alt det her, hvilket det sikkert er. Det er den sene kamp. Det er den 30. kampen. Det mener du ikke. Fuck, hvor fedt. Det er okay, så Brighton-Liverpool, det er så meget en søndagskamp. Ja. Okay, det er okay. Nå. Okay. Sygt nok. Jeg går med 1-1. Det er lidt low-key til mig, men jeg tror, jeg går med 0-0. Okay. Så siger jeg 2-1 til Palace. Fair nok. Så kan du få lov at starte Brighton-Liverpool. To hold, der er glade for at lave mål. Det er det. To hold, der er glade for at enkelse mål. Fodbold er også det. Ja. Meget, meget offensivt præget mandskaber. Ansu Fati kom i gang og fik en basse. Ja. Brighton har stadig ikke spillet en kamp, hvor begge hold ikke scorer. Det er faktisk rigtigt. Udover Chelsea kan bare komme tilbage. Nå, men jeg vil sige, det der irriterer mig først og fremmest, det er, at der er 3-15 kampe. Det her, det er en af dem. Ej, lad nu være. For fuck's sake. Men vi skal jo selvfølgelig lige krydre os med Palace Forest i dagen aften. Det kan jeg godt sige. Why? Ja, det er lidt nede. Også fordi to andre kampe er faktisk okay. Men Brighton, jeg kan faktisk ikke se Liverpool smide point lige pt.
Udover at man ikke får tegnet streger før flight, selvfølgelig. Jeg synes virkelig... Ej, altså, det er en fed kamp. Fuck, de har overrasket meget af Liverpool, og der må jeg lægge mig flat ned og sige, at jeg havde totalt underrated dem inden starten af sæsonen. Og Brighton, PT... Du aner ikke, hvor du har dem. Nej, det er også det. Og Liverpool er ikke et sjovt hold at møde, når du ikke selv ved, hvor du står. Fordi... Især ikke, hvis Brighton er selvsikre også. True. Det er lidt det, og... Så kommer Salah og dem, der er flyvende. Skulle Brighton bare gå ned og pakke sig, måske i håb på at få... Det gør de ikke. Jeg tror, det bliver en vanvittig kamp. Ja, det kunne det snilt. Jeg siger 3-3. Jeg siger 2-1 til Liverpool. Jeg siger... Fuck. Det bliver sindssygt. Det bliver... Jeg siger 3-2 Liverpool. Der skal bare komme mange mål. Ja, det bliver der noget til. Ja. Så springer vi så til søndag, hvor at West Ham får besøg. Det var i søndag foran. Oh, ja. Og det var også søndag. Nå, ja, det er rigtigt. Det burde det ikke have været. Nå, nej. Vi fortsætter. West Ham tager imod Newcastle. Yes. Som altså også har været ude at spille i Champions League. Det er West Ham har spillet noget i Europa League. Det er rigtigt. Så kommer lidt rotation. Og yes, sir. Ja, yeah, I kan få lov at starte, en af jer. Sidste år, hvis vi skal gå for det, så tagede Newcastle faktisk West Ham ret meget der. Det var der, hvor Isak stod og lavede den der, hvor han bare stod og kiggede på bolden, gik lige stille, hvor han chipper noget. Åh, ja, det er rigtigt, ja. Det blev et andet West Ham hold nu. Jeg siger... Jeg har skrevet mit ned. Ja, også. 1-1. Goddammit. Jeg har 2-2. Vi har alt sammen X. Ja, jeg tror, overvejede nemlig at sætte det, jeg tænkte, ja, vi går med den. Igen, jeg tror bare, Europa, det kan godt give sådan lidt en langsom start. Ja. Især hvis det bliver roteret meget, at der er lige nogle forskellige, der lige skal i gang. Ja, ja, true. Så har vi Wolves Villa. Ja. Hvor Neto kan blive med ball, Watkins kan blive med ball. Der er potentiale her for igen noget fedt. Altså Neto, Diaby, sikke en duel der. True. Så Wolves er hjemmebane igen. Wolves er hjemme igen. Åh, igen nederen. Svær gang faktisk. Nogle tætte kampe. Wolves med... Altså, det er spændt på at se, hvordan Wolves kan ride på den der City-sejr-bølge. Ja. Men jeg føler bare, det er en af de der typer, så vinder de den kammer, så... Ja, så falder det fra hinanden. Ja, back to scratch. Det er meget typisk. Jeg siger 3-1 Villa. Fuck, det var det, jeg ville have sagt. Jeg skulle legit lige til at sige det, for jeg tænkte, jeg ville sige det, en af jer tog den. Jeg siger 2-1 Villa. Åh, oh, det var min... Okay. Hvad der, vi må godt tage det sammen. Det er jo sjovt. Okay, jeg siger 3-1 Aston Villa. Fuck det. Nice. Og så har vi Match of the Week. Hvis der kommer... Er det for en god undskyld? Ja. 250 medlemmer. Vi mangler 14 medlemmer. Så det kan være, at det allerede der er sket, når den her podcast er ude. Høj, vi skal nok give updates på Twitter og i Discorden osv. Ja. Så kommer der Watch Along i weekenden på den her. Studiet med den her. I vil gerne se det. Come on, boys. Come on. Ja. Arsenal. Ja, okay. Arsenal. City er uden Declan Rice. Hvad? Nej, det hedder Rodri. Nej. City er uden... Okay. City er uden Rodri. Og vi har Declan Rice. Og vi har Partey. Ja. Og vi har fuld midtbane klar. Vi har ikke Martinelli klar. Nej. Jeg tror, Trossard kan blive klar. Det, ja, han er i træning trods alt. Saka er klar. Saka er træner. Sygt. Men jeg føler, lige i forhold til nu, den er jo trods alt spillet, når folk ser den nu. I forhold til den kamp, jeg siger på forhånd, jeg har ingen forventninger. Spar alt. Okay. Fuck den kamp. Fordi vi kan snilt gå videre i gruppen og ende nummer 1 med alle andre kampe. Vi kan også snilt vinde den kamp med vores reserve. Med reserve. Det burde vi. Altså, det kan vi. Det er ikke sikkert, vi gør, men det kan vi. Jeg er enig. Vi har ramt master. Fordi det er også det i forhold til skader, som folk de har så traumatiske sider, og sådan, og det er en undskyldning. Så men selv Bournemouth-kamp, hvis vi ikke har haft, som der potentielt var chance for, Rice, Saka, Saliba, alle dem der, vi skulle stadig vinde den kamp. Mm. Og det burde vi også. Vi burde i hvert fald godt kunne få et resultat med for Lens, fordi de gør det elendigt i League One. Jo. Ja, de har også mistet nogle profiler i sommer. Og lige nu, der har City mistet både De Bruyne og Rodri. Ja. Den der, jeg tror bare alligevel, jeg var godt nok chokeret over, hvor, altså, at Rodri var så vigtig. Jeg tror, de har vundet 5 ud af 15 kampe uden Rodri. Og så har de vundet alt med ham. Han altså, fylder også meget. Han laver ingen fejl. Det er det, der er irriterende ved ham. Ja. Se på. Og når han så laver en fejl, så er det et professionelt frispark, der stopper hele spillet, hvor han ikke får gult. Og alle City-spillere kommer bag bolden. Sådan, fucking hell. Mm-hmm. Ja, verdens vigtigste fodboldspiller. Den titel vil jeg næsten gerne give ham. Han er ikke med. Svær. Arsenal har bare en tendens til hjemme. Det sejler lidt. Mm. Udebane. Altså, de har ikke engang sat mål den her sæson. Udebane. Det er ret fucking sindssygt. Vi har ikke slået City i 7 år i Premier League eller sådan noget. Hvad fanden er det efterhånden? 2015? 15, ja. 2015. Ja. Så det er 8 år. Det er så fuldstændig vanvittigt. Det er crazy. Så det virker som, at det er nu, det skal være nu. Det er den største chance, man har. De har ikke Rodri med, de har ikke KDB med, og KDB, når han spiller mod Arsenal, jeg ved ikke, sådan, han føler for, jeg vil gerne vinde Ballon d'Or i dag. Altså, men han bliver ved, og ved, det er rigtigt, og han har også, altså, vi lever rent-free, eller han lever rent-free i vores hoveder, fordi hver gang. Han skal altid lave et eller andet, som om han hader os. Sådan, eller da de kastede ting efter ham, så var han bare, det var så sjovt, det kan jeg gøre. Ja.
Ah, altså. Han er en baller. Ja. Det må man bare give ham. Han er irriterende. Det er Michael Oliver, der dommer. Det er jeg så tilfreds med. Det er den eneste dommer, jeg synes, der er god. En af de lidt bedre i hvert fald, ja. Han har en tendens til altså dumme straffespark. Han ender ofte i den situation. Ofte fordi det er fair nok, der er straffe, og det er ikke fordi vores rig med ham er sådan noget specielt. Nej. Men det er en dommer, der kan klare presset, som der kommer den her kamp. Ja. Sidste kamp i landsholdspausen. 2-1 Arsenal! Kom nu! Jeg kan ikke sige andet. Jeg har ikke lyst til at sige andet. Måske Urker. Men det skal være nu. Det skal være nu. Jeg har ventet så længe. Jeg så dem efter nytår, hvor vi indkasserer i sidste sekund mod City, og jeg tænkte, hvad fanden er der sker her? Og sidste år kamp, hvor Tomiyasu laver en babyfejl, og vi koster den også og smider den selv. Jeg er træt af det nu. Nu vil jeg gerne have et resultat mod de fucking tabere, og Mørensen skal fucking... Hvad skal han? Spise mad. Det er sødt, jeg har tænkt på. Nice. Come on. Jeg vil sige, personligt, jeg er helt enig. Det her er jeres chance for at tage det op over City. Det er jeres chance for at vise, I vil mesterskabskampen. I vil det her. You are in it to win it. Jeg har haft en god transfer den sæson. I spillede godt sidste sæson. Det var alligevel næsten. Den er der den her gang. Hjemmebane. 1-1. Ja. Det var en god tale. Jeg kan lide det. Jeg går med 2-2. Ja. Det kan det jeg er bare det hold der, hvor... Nej, der når dem. Og selv når man så forventer, nu skal det være nu, så kommer der et eller andet op. Så er det Rodri i 90'erne. Der tabte vi så kampen. Men der havde vi været så frisk med et point. Ja. Det er sjovt igen. Det er Rodri. Han er der ikke. Så det hele, det taler lidt for på en eller anden måde. Men, men City, jeg ved, nu tabte de også i AFL til Newcastle. Og hvad er det? Tabte de igen her. Det er sådan, ja, det er bare det hold. Når de taber, så bliver de fucking gode efterfølgende. Ja. Det er rigtigt. Men de er igen de normale med de store. Men ja, vi har heller ikke været på vores bedste den her sæson. Nej. Så det er måske også lidt med det i mente. Tilfreds med noget gjort inden kampen, måske. Men lad os se, hvordan den panorerer ud. Ja. Jeg går med 2-2, og jeg skal også lytte det hele igennem. For da jeg trykker afgive bud, så blev jeg lukket ud. Oh, nice. Så det var pænt fucking nederen. Men yeah. Jeg tænker også, at det var det for det var den det. Her episode af det. Relevant Podcast. Ja, det har sgu været en god episode. Jeg synes, det har det. Virkelig god episode. I runder næsten 4 timer, så jeg tænker, I har nok delt den op i et par bidder til jer, der lytter med. Yep. Men fornøjelse. Er de trods at lytte med igen? Subscribe. Lad os få så på 23.000 subs. Vi jagter 25 ind. Man får faktisk ikke rigtig subs, så vi kan ikke sige inden 2024. Måske bare inden sæsonen er slut. Kommer. Jeg ved ikke. Vi er optimistiske. Ja, vi drømmer på den. Igen, 5 stjerner på Spotify, hvis I vil hjælpe os ud i chartsene derinde. Tjek vores medlem ting ud dernede. Vi giver en fodboldtrøje væk igen næste uge, og arbejder på endnu flere giveaways og så videre. Så tak fordi I lytter med. Like og subscribe. Ses vi igen. Næste gang, tjek i de 5. Peace!